Fra en person, der ofte opfører sig som et barn, til en person, der er ved at opfostre et. Vi har taget begge med i dag, mine damer og herrer. Woo! Yeah, he's Æh, back. Lang historie kort, Matt sagde på podcasten sidste uge, at han ville have den bedste uge nogensinde. Um, altså, og for så formår han så at brække næsen og slå sit øje, så han er ikke med. Men vi har begge med i stedet for, og det er jo i mine øjne en upgrade. Også en ja, lidt larm undskyldning. Ikke? Det er jo så, det ser på det. Ja. Han lægger alligevel billeder op af sig selv over det hele, hele tiden. Så kan han lige så <laughs> ja. godt have været her. Men jeg er glad for, at jeg fik lov i stedet. Det. ja. Du trodsede vejret, mødt op. Præcis. Fået tjenesten kar <laughs> Trods at lander havde. <laughs> Igen. <laughs> det sker der også, hvad der regner så fucking meget. Det er svært fedt. Ja. Det forstår jeg heller ikke. Men okay, så hvis, hvis det går godt i dag, så skriver du da på listen over en podcast, vi kan, eller hvad? Eller er det først, når du ser lønnsiden? Nej, nej. Øh, det må I gerne. Okay. Det er er hyggeligt at være her. Det ville være federe, hvis man kunne køre i ordentligt vejr, men, men det er okay. Det er jo <laughs> okay. Sådan skal det ikke være. skal hvor, meget kommer det an på, hvordan Liverpool har klaret sig den weekend? Det er faktisk ikke så meget, vil jeg ja, sige. Okay. På grund af at jeg selv er begyndt at spille fodbold Så det her med at være Liverpool-fan Det er lige blevet nedgraderet en lille smule Jeg havde jo en periode Hvor jeg ikke missede en Liverpool-kamp I fjernsynet i 9 eller 10 år ja. Og nu har jeg allerede misset halvdelen af deres kampe I den sæson her Fordi jeg selv har spillet fodbold samtidig ja. Så det er bare sådan Okay, der er typen der melder afbud til kamp Hvis der spiller sådan Jamen det er jeg ikke Nå, okay. Fordi jeg vil ikke elske Liverpool så meget, hvis det ikke var, fordi jeg elskede fodbold så meget. Ah. så det er der, det er nok også, fordi lenger. du har mistet så meget fodbold. Ja. Du har fucking mistet hvad? fire år. Fire år. Bare på skade, ja, ja. ja. det giver mening. Det giver ingen mening. Ja, og du har jinxet så meget for evigt med de skader der. Så. Jeg bliver ved med at få skader nu på grund af dig. Hvad? Hvad fanden har jeg sagt? Er det altid altid skadet. Det er du jo også. <laughs> Nej, det <er> ikke jinx. <laughs> yes. Du var der, da jeg fik min første skade nogensinde. <laughs> ja, det var ikke så godt. Wait, det, hvad var det? Øh... det var, vi var ude og se dem spille ud. Hvad hedder det? Kavslutte? Ja, ja, Var det ja. Der, den, Og begge, han tager et skud, og det rammer den ikke så godt, og så gik der fire år, og så spiller han fodbold bagefter. Var, det var lige altså, ja, et... Vi mødte med 20 minutter for sent op. Det var faktisk også på grund af vejret. <laughs> <laughs> vi mødte 20 minutter for sent op. Vi kom ud. Der går 45 sekunder. Så tager du et skud. Jeg tror lige, du sætter en mand? Så tager du et skud? Og så, så går det galt, så begynder du at ud. ud. Og så røg korsbåndet. Ja. ja. For første gang. Hvor mange gange er det? Ja. Tre gange? To. Nej, altså det jeg har fundet ud af, det var jo korsbåndet røg første gang. Men de gad jo ikke at scanne mig, så de sagde bare, at det var øh, en... Reft i korsbåndet, mm. og det bare hele sig selv. Ja. Så jeg var først ude i vejret syv måneder, tror jeg. Yeah. Og så første gang, jeg trådte på banen igen, der blev jeg bare skadet igen med det samme. Yeah. Hvor jeg yeah. tænkte, okay, hvor uheldig kan man lige være? Og der gad de heller ikke give mig en scanning. <laughs> og så skete det samme igen, 6-7 måneder senere. Og det var først der, de sendte mig til scanning, og så sagde hun jo inde på hospitalet, det der, der er ikke noget korsbånd, det er bare smulder. Det har været væk i, <laughs> det har været væk i lang tid, sagde hun. Okay, What? Så, gav, så giver det hele mening. Det var skammende. Var det Ja. Så det er min skyld. Men det er jo ikke at Jensen når jeg siger, at du altid er skadet. Så er det der, det havde været Jensen hvis du så aldrig var skadet igen. Det er faktisk true. Ja, men det er, er jo stadig nederen. Ja, men det, det er det. Jeg skal nok tage lidt, <laughs> lidt skyld for det, men ja. Jeg mister, så er du tilbage. Du ja. har er bolden nu. I skal... Hvor mange? En kamp tilbage? En kamp i dag. Og det i aften. Jeg er aften tilbage i dag, ja. Det er, det det er vildt, nej. Og I er sikret det hele... Første pladsen, ja. Og I skal spille om oprykning til C3. Det skal vi. Men det, det bliver ikke mod det. os. Nej, desværre. Ja. Uh, yeah. det, det, kan mm. vi lige men mindre ind på coach ja. mening. Ja, må vi lige se, må vi lige ja. se. Ej, vi, vi missede lige, tror, er det top 4? Ja. ja. Så missede vi lige, men ja. Vi kommer ind på det senere, grunden til, at du er her. Mm. Fordi du vil gerne vil. Men det er også fordi, at uh, Matt, han har som sagt brækket næsen, og uh, ligger i med sin seng. Vi kan nummer 1, Det er Mørns. Åh oh, ja. <laughs> han har fået blindtarmsbetændelse. Jamen altså, hvad fuck er der også. Han har fået blindtarmsbetændelse? Ja. Yeah. Vi hvordan får man overhovedet det? Vi var op til weekenden, at Mørns bare har sendt et billede af ham, der ligger sådan i en hospitalseng, ja. og vi var bare sådan... Nej, <laughs> <laughs> vi var så en... bare roasted ham. <laughs> ja, det er rigtigt. Ja, ja. Oh, Mørns har sendt sådan et billede på hospitalsengen, og alle begynder bare at roast ham <laughs> i tjerten. <jappen. laughs> What the fuck? <laughs> ja, det var ikke så godt. Det var lidt, det var så svarede han dagen efter, så var vi sådan, bro, du har bare valgt jo ikke det der. Han <laughs> har bare blindtarmsutensen. Okay, fair nok. ja. Nå. Så han har det ikke så godt. Nej, det kan jeg godt forstå. Ja. ja. Vi har ikke rigtig really hørt andet, faktisk. Vi har ikke noget kontekst til det overhovedet. Det Nej, bare, vi, ved fik, ikke, hvad der er. Fik bare han var syg og sådan. Det er jo. bedre. Ja. Så der var faktisk mulighed for, at han dukkede op. Måske bare random sådan her i dag. Nå, han siger, at han nu, har det ikke... fået det værre. Nå. Så, så, den operationen. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, det er jo, det, det, det er nok ikke så godt. Nej, ikke. Jeg tror også... ikke, jeg ved, hvordan smerten betyder. Altså, er det ikke noget, du får fjernet? Hvis du har blindtarmsbetændelse, så får du så ikke bare fjernet. Jo, det vil jeg også mene. Ja. Jeg har egentlig hjemme sådan noget. for ved, hvad der så gør ondt. Det er ligesom, hvis du får kuttet dit ben af, hvor har du så ondt henne? Der, hvor det skiller, tror jeg. <laughs> kan jeg forestille mig. Der, hvor der plejer at hænge noget, men det hænger der ikke mere. Ja, det kan være. Det kan være. Det, kan være. det kan være. Nå. Og så har vi så anden vikar. Lad os Yes. Jeg jeg. Okay. Ja. Det var faktisk det var vildt, jeg kom. Jeg sad lidt bare kiggede hele min sådan, liste igennem med folk, jeg fulgte på Instagram. Tænk, hvad kan jeg ind? Så kigger jeg bare på dig, sådan, oh, ja, du bruger skræk på fyn. Og... Følger du mig på Instagram? Det gør jeg, på sygt, to profiler. Sygt. Så, du har to profiler. jeg mig fucking try at... Ja, og den ene bruger jeg så heller ikke. Fordi jeg den, ikke har noget privatliv mere. <laughs> det, er. Noget privatliv mere. <laughs> det, er det var ellers rigtigt. det, den skulle bruges til, jo. Ja, Hvornår ja. du sidst postet på den? Altså din egen normale. Fire år siden, tror jeg. Oh, den kunne synes. du da godt have postet til så sådan, sådan... Har du ikke postet på den, da du Det til en fødselsdag? Nej. Nå. Det lagde jeg også op så på det billede, wow. wow. fordi lige pludselig, lige pludselig så kommer man bare til et punkt, hvor likesene betyder mere end, end priva <laughs> en privatlivet, ikke? Så, så, tænker, så tænker, man, skal jeg have 20 likes på min privatprofil, eller skal vi gå efter 2.000 på den anden profil? Mm. Ja. ja. det er tryhard. Jeg burde jeg, jo bare jeg fuldt ud. Jeg det fuldt Jeg synes også, det de kender. Men så kan man... Ja, det er sjovt at gå tilbage. Den er privat, ikke også? Nej. Er den ikke det? Nej. Det er sjovt at gå tilbage. Man kan bare se billeder fra 2014. Ja, ja. den, den unge Lasse Og gamle Reels. Det, det, er jeg ikke sikker på, at det hed dengang. Det tror jeg faktisk heller ikke. Nej. Men øh. ja, jeg var selv en af dem, der roasted det der med at have flere Instagram-accounts. Oh, Men jeg tror, det var, det? da jeg signed for Liquid, der bad de mig om at oprette en Giver mening. Øh, yeah. Og så har jeg bare kørt med den tiden. Hvem fanden har flere Instagrams, som du kunne roast? Jeg tror... Øh, ej, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi jeg er jo ikke helt sikker. Mm. Men det var lidt af det der med at have fansider på Facebook ja. dengang. Ja. Øh, så oprettede man også en Instagram-profil ved siden af. Så det var der mange FIFA-spillere, der gjorde. Ah, ja. for, for, for at, at have, have det deres Altså han bliver Han har stadig sin ven profil <laughs> <laughs> Jeg sidder også og tænker på Akke Men jeg er faktisk ikke helt sikker på Om han havde det Men I don't know Det ved jeg ikke Men nu har han kæmpe ja, forretning Og chiller og alt det der drøm. Han hygger så bare Det gør han sgu Nå vi hygger os Vi skal igennem en podcast i dag Hvor vi skal snakke en masse ting Der er en der har taget overskrifter den her uge Som øh, hænger fint på væggen Vi skal ind på Vi skal Premier League Hvor du er ikke glad. Kommer jeg lige til at tænke ja, på det? Jeg, jeg skal til at sige, at vi er alle glade. <laughs> Nej, Nej, jeg har været depressed i lang tid. Du var okay Nej. sidste uge, men... Uh... Ja, jeg var op. Jeg var, jeg var, var rimelig ovenpå. Nu nede, mm. nede på jorden igen. Ja, ja, det er højt og flyt, dybt at falde. Skal ja. jeg love for. Nå, vi skal lige flyve lidt igen. Ja. Fordi vi har jo nogle fucking bange medlemmer. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men vi havde nogle problemer i forhold til det der med af abonnement. Ja, det er rigtigt. Men det har vi øh, fået fikset nu. Så alle, der automatisk... Var, altså, dem, der soppede første måned, de er også blevet op anden måned, medmindre de er afmeldt. Så kører det jo. Præcis. Jamen perfekt. Så har vi stadig fucking mange medlemmer, tror jeg. Ja, og øh, altså altså, oprigtigt, fucking kæmpe shout -out til, selvfølgelig første, jeg, først og fremmest jer, der, der bare generelt har, har abonneret på et eller andet tidspunkt, men mega fedt at se, at der var så mange faktisk, der valgte at, at resub. Øhm, så det har bare været mega positivt. Ja, at se. det Hvor mange får vi end med sådan, så sætter der 10 mennesker til sidst. Sådan, ja. Nå, så var der ikke så mange penge der <laughs> i det alligevel, men, øh, men, men, det er mega fedt. Folk, folk har virkelig større omkring det, og, og, det er jo mega fedt, for det betyder, at vi kan blive ved med at lave ugenlige giveaways. Og nu stemmer vi gamet op. Uh, for vi kommer til at lave, fortsat lave Ulle Giveaways på fodboldtrøjer. Og uh, lille, nu vil jeg gerne lige høre, du har altid svaret. Vi kommer på det senere. Hvilken klub har han valgt? Og oh, han vandt sidste uge. Det er altid vigtigt at vide, hvilken klub. Han har lige skrevet i dag. Hvorfor det er det altid så langsomt? Ja, jeg forstår. Jeg er også sådan lidt bro, du har en trøje. Altså, kom. <laughs> han er bare sådan, nej, jeg tager det lige, sådan det kommer. Han har faktisk skrevet lige præcis her. Han skrev net, og du bliver nok glad, begge. Han, no. han har, valgt Liverpools hjemmebane fra den her sæson. okay. Så øhm, ja, hvad er tallene så nu? Der er en real trøje, to Arsenal, en Chelsea, en Liverpool, tror jeg, tallene ja. er. Jeg glæder mig til, at der er nogen, der vælger noget different. Et eller andet jeg skal have Botafé. Øh, hvad hvis, vi... eller noget, hvad, ja. i ja. eller andet shit. hvad hvis de vælger en trøje, som I sådan simpelthen ikke kan få fat i? Skal I bare gøre alt, hvad I kan? Nej, vi, kigger bare på Unisport. Har de den Har det ikke på Unisport, så er det GG. så er det faktisk GG. Så har du tabt. Ja. Nej, nej, nej. Så skriver vi bare til dem sådan, at hey, okay, du skal lige vælge en anden, bro. Ja. Så, ja. Nå, no, no, lille der, der det kører ugenlige de giveaways. Men nu kommer vi også til at køre en ekstra giveaway hver anden uge. Ikke hver uge, men hver anden uge, og det er simpelthen grundet... prisen er ret høj på det produkt, vi skal give væk så det var også lidt, lidt wild at skulle gøre det hver ene, eneste uge. Men hvad anden nu, der giver vi i samarbejde med. Er vi ved at have hans uh -uh. Street Biddle. Måske uh -uh. ikke så overraskende. Jeg tog fat i Dingo, Selvfølgelig <laughs> gør jeg det. Og de var for sit liv fucking på. Så hver anden nu, der giver vi et par sko væk. Og så sender han. Og jeg er jo ikke sådan en sneaker-ekspert. Jeg skulle have dig begge. Du oh, du man sko har du. Gamer altid strong. Men jeg vil sige det de sælger i street Bill, det er lidt anderledes end det som jeg godt kan lide. Det er rigtigt, du skal have endnu flere farver, skal du ikke Jo, og så lidt større, større ja. basketballsko. Men ikke de er fede og det er jo meget det er jo meget det som folk kan lide. Ja, og det folk er. går i. Ja, præcis. Så han gav mig et par uh, muligheder og så så jeg dem og jeg tænkte okay, efterår. det er efterårs vibes. Så Vi wow, har fat i Ja. Du en sko. Ja, du får en. Så. Tak. Må jeg tage den med hjem, eller hvad? jeg tror ikke, du kan passe dem. Nej, men det er mest... Jeg skal jo lige finde navnet frem og sådan noget. Det er fordi, jeg har jo kaldt dem kakao, men det tror jeg bare overhovedet ikke, det hedder. Skal vi se? Det hedder En Nike Dunk Low. Åh, oh, er vi ikke igen, om der står kakao? Kakao Wow. Kakao Wow. Kakao Wow. Ja, jeg, han sendte bare nogle længere, og det var bare dem, der var sådan, dem var jeg sådan, dem vil jeg have. Okay, så, så, se, så, dem giver vi tilbage. Væk. væk. Ja, de, er lækre, de er lækre. Ja. Så jeg, jeg skrev jo så okay. også lidt af, sådan, når vi, altså han skulle ligesom sende et par sko, som vi skal fremvise. Så det er ikke fordi, at, øh, at I vinder den her, hvis I bruger størrelse 49, og tænker, den kan jeg sjovt nok ikke komme ned i. <laughs> Æ, vi skal bare have jeres oplysninger og skosørrelse, så sender vi det til Street Bill i den størrelse og så videre I har. Så det er bare for fremvis. Men jeg sagde også derom, please send dem sådan i min størrelse. Æ, så det har han gjort. Hvor, så det er ved jeg fedt? ikke, hvor der står størrelse i dem her? Er det ikke sådan inde i flappen? Der? Ja, jeg tror også det er. Nej. No. No. Men øh, <laughs> ja, kæmpe skud til Streetbill De er nu en partner For Relevant Podcast og, alt det, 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 det her Så altså, det har familien. været sindssygt fedt yes. Og vi kommer selvfølgelig til at give dem Lidt uh, casual shoutout Måske have skoene stående I hvert fald lidt den af, uh. Og bare lige for en grund skyld Så er det et par nye sko Hver anden uge Jeg Hvad tror du har brugt det? Det er eller ikke var. dem der er hver Nej gang. nej altså par nye <laughs> ja, altså, altså, ja, det er nye sko Altså de ikke er brugt men, men du får et par anderledes End dem fra sidste Nej det er det okay. samme Kakao wow hver uge Ja Kakao ja, ja, Indtil vi ændrer det Altså Nå, okay, vi kommer okay. til at ændre det på et tidspunkt Okay Det var nemlig der sådan, sådan, det var ændret fra hver uge, eller vi kører en periode. Nej, jeg tror, så... vi kører en periode, fordi ellers så, skulle have, så skal de jo sende til os, for ja, vi kan ja. fremvise det. Præcis, præcis. Så det bare blive sindssygt dyrt for dem. det. er jeg tænkte. Ja, okay, fedt. Men jeg tror jeg allerede, jeg ved, hvad den næste bliver. For det var man to valg. Okay. Og den næste, den er, den er nærmest mere populær, og derfor gik man den der. Okay. Så tror også, man ved, hvad for en der er, Fair hvis enough. man har stillet streetbill. Så kæmpe skud til Streetbill, Der er link til dem i beskrivelsen, hvis vi vil have sneakers, og de har noget fucking fedt størs i derinde med de t-shirts. Og, og, generelt fede, fede, fede sko derinde. Så skud til uh, Dingo og Streetbill gutterne, for vi støtte op så medlemmerne, yes. vi får faktisk ikke noget ud af det, men I får noget ud af det, fordi I støtter os. Så det er pisse fedt. Æh, og med det, velkommen til holdet, og velkommen til øh, den her uges podcast. Vi er begge lunde med. Ja. Og hvis I ikke ved, hvem begge er, så har vi lavet en podcast tidligere. Ellers har du også en YouTube-kanal, hvor du laver masse. Det laden. har jeg de faktisk set ja, ikke første ja? men det var jo med Klaas altså. Hvor, hvor lang tid ved? siden er det lige? Du vidste lige, du var blevet... At du skal til at blive far? Ja. ja det så jeg har jo fedt. lyst til at sige to og et halvt år. Jeg skulle men, til at sige, jeg håber, du det? ved det. Men er det ikke sådan Fordi der er jo et over tre måneder nu Og så har hun været Ni måneder gravid Ej, Hvor nej. vi fandt ud af det Sådan efter halvanden måned Det har været Det er to var, Jeg tror det var år. Februar 22 Så næsten Næsten, næsten. næsten to var, år var, så. Det, var det der Eller var fordi det Fordi vores var det YouTube hjemme, var slut november Og det var der du sagde det til Klaas Og det vil så sige Klaas han har vist det ind til nej, den nej, kventer, nej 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 Overhovedet ikke så Jeg er slet ikke så så Er du sikker på det Så har det ikke været februar Nej det tror ikke Har det ikke noget chance, der er så chance Der jeg føler, at jeg sagde det til Klaas sådan måske to uger før. Okay, vi prøver at finde et, yeah, øh, på, et svar her. Jeg har, jeg har prøvet I her. don't know. Er vi klar? Det er februar 2022. Pis. Men hvad? Da, Damn, hvis er det så lang tid? Og du sikker på, at vi var i byen i november? Ja, det var den der... Øh, fordi de jeg kan nemlig det huske... Det passe jo. Han er altså født i august. Hun var, først lige blevet gravid jeg i november. Say, men bro, ja. Har vi været i byen flere gange? <laughs> ja, det har været på et andet tidspunkt. Det gætter jeg på, JK, Det, må, men det, det kan ikke passe, det der. Jeg har billedet ellers, hvis jeg lige kan finde det. Jeg Æh, har et her, hvor... Ja, ja, det, det, er, den, det er den podcast, hvor der er med. Det er podcast nummer 94 fra den 2. februar 2022. Men kan godt se det her billede, det er fra 27. november. Jamen, så har vi jo været i byen er efter det. Så det været anden Virkelig? Fordi jeg har ikke vidst det på det tidspunkt. <laughs> Nå, jamen, tydeligvis ikke. Nå. No. Det kan jeg slet ikke huske. interessant. Jeg var rimelig overbevist om, at det var februar, for jeg så kiggede på det i nat. Mm. Så det var ja, jeg, var trist, hvis jeg havde glemt det. Så er det imponerende, hvis du har det hele. Ja, lager. præcis. Okay, nå, men äh, der nok sket lidt tid. Ja, det må man sige. 20 måneder. Du er for? far. Ja. Det går spørgsmål er bare, hvordan det? Det er fedt. Okay, alle siger, at man ikke er forberedt på det. Passer det? Øh, ja. Altså i forhold til, man tænker, oh, sådan, nu har jeg styr på det, og så sker der bare. Jeg føler, at det eneste råd, jeg kan give til folk, det er det der med, når man får at vide, øh, at man først skal begynde at tænke over børn, når man er klar til det. Man bliver aldrig klar til ja, det, det, men før, det siger før han er der. Ja. Nå, det var der ikke nogen, der sagde til mig. Nå, det, synes det hører jeg altid. Du er aldrig klar, før barnet er der. De var bare sådan, er du klar? Æh, måske. Nå, det <laughs> håber jeg, at, at du bliver til tiden. Nå, ja, okay. Man ved det bare ikke, før at han eller hun er der. Og så er det bare, hele ja, ja. ens verden er bare fuldstændig anderledes. Der er lige pludselig en ny første prioritet over alt andet. Og så, ja, hvis man lige tænker lidt over livet en gang imellem, så virker alt andet bare ligegyldigt. Ja, jeg kan godt forestille mig. Og så er der nogle gange, hvor du stadig bare whiner over de mindste ting i livet. Det kan jeg godt lide. Er du blevet bedre til det? Du har jo været en i dine unge dage. Ja, det synes jeg. Øhm, det er jo meget... Hverdagen er meget det samme nu. Øh, før, jeg synes, der var lidt mere frihed. Selvfølgelig var der mere frihed før. Det vil jeg ikke? håbe. Øhm, så nu, er det sådan, nu tænker man ikke over det, om, at jeg kan ikke lige være med til det der. Det er bare sådan, der er altid en god grund til, hvis der er noget, man må melde fra til, eller noget, man mm. ikke lige kan. Fordi jeg synes, jeg synes. så er det højst sandsynligt noget med ham at gøre. Men er relevant podcast ringer? Ja, han er jo i så det, ja, ja, Jeg har faktisk været op klokken kvart i seks for at køre mig afsted. Olde Olde op. Så hvis jeg falder i søvn under podcasten, så, så er det altså ikke, fordi I er kedelige at høre på. <laughs> ja, så er det et dårligt reklame for Monster, vil jeg sige. Ja, når jeg ja. Og ja. ja, du har så også været heldig sådan. Du har jo altid, i den tid, jeg i hvert fald kendt dig, drukket kaffe. Ja. Det er, altså, fordi jeg vil være fuck, hvis jeg bliver far. <laughs> jeg kan, ikke, jeg, jeg, kan ikke lide kaffe. <laughs> så vil du blive afhængig af, endnu mere afhængig af ja, altså, energidrik. Poppen var der lige om morgenen. Jamen, jeg, jeg, vil jo sku, kan du, okay, kan du, tror du, du kunne være far uden kaffe? Øhm, altså, vil du kunne stå op der om morgenen nej. og så ikke fungere? At du kan jo ikke fungere om eftermiddagen og noget? Er, nej, nej, det har du ret i. Men det er lige så meget rutiner. Man kan sige, nej. det er jo sådan med, de skal jo sove. De sover jo meget stadig. Det gør Luke også, selvom han er næsten halvandet år. For at kunne øhm, så du har jo de der slap af tidspunkter. Det er jo mest i weekenden nu, fordi han er i dagpleje og sådan noget. Men så ligger vi ham ud og sover kl. 12. Og så sover han jo lige tre timer. Så der kan man godt lige lægge sig en time, hvis man har lyst til det. Eller sådan slappe af på andre måder. Ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Det giver mening, okay. ja. Men om morgenen, øh, for eksempel her til morges, der er jo sådan, hvis jeg skal køre ham sted, og jeg ikke får min kaffe, så kan jeg jo ikke se noget. så kan, <laughs> jeg, det jeg kan heller, du ikke alligevel. Så kan jeg heller ikke se noget. <laughs> oh, det skidt. det er skidt. Jeg vil lige sige, da jeg viste dig billedet før, <laughs> så det, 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 er lidt kritisk i forhold. Mine øjne er ikke på programmet i dag. Lad os snakke om noget andet end det. Ja, det er fint. Nå, okay, hvad er så den største ændring i liv, siden du er blevet far? Sådan, hvis du skulle prøve bare ting. Ansvar. Altså, du har Nå. bare et, et sindssygt ansvar. Også fordi man, man fornemmer sådan, jeg synes i de fleste sådan, nye børnefamilier, hvis man kan kalde det det, så er det øh, kvinden, der får lov til at tage det ekstra ansvar og gøre sådan mest, hvor manden han er sådan, oh, jeg tager bare lige på arbejde 8 timer, så kommer jeg hjem, så er han vågen måske to-tre timer, ja. og så er det egentlig det, han er med til. Ja. Men sådan er det jo ikke for mig. Nej, jeg, er hjemme, jeg er jo hjemme hele tiden. Det, det er jo, ja. det, jeg tænker, ja. Og det har jeg he hele tiden været, også mens hun har været på barsel og sådan noget. Så selvom hun stadig, laver mest i forhold til ham, så slipper jeg altså ikke. Ah. Og det har givet mig sindssygt meget ansvarsfølelse, synes jeg. Ja, det er nok også meget sundt. Også i forhold til alle de der ting, man er nervøs for. Det er bare bedre at få dem gjort og få dem lært, inden at det bare bliver en vane for. Hvad er man nervøs for? Jamen så noget med, hvilke ting kan du gøre forkert? Og så er der de der katastrofetanker, for eksempel. De er jo nemme ved at blive, nu siger jeg et sygt ord, kvalt i mad. Ja, jeg altså, få, jeg, få det, mad gav ja. i halsen, for eksempel. Også det der med bukketød, at børn simpelthen bare kan blive kvalt om natten ja, af sig selv. Ja, ja, ja. Det havde jeg rigtig mange problemer med i starten. Det holdt mig vågen ja, ja. rigtig meget, fordi han havde dyb vejrtrækning. Og sådan, det lød som om, at hver gang han trak vejret, så var det sådan... <tøk> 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 yes. Øhm, yes. Men, altså, han havde nok heller ikke sovet. <tøk> så der er bare sindssygt meget nervøsitet, fordi <tøk> når han nu er så vil man bare virkelig ikke ja, ja, ja. Øh, sætte ham i nogle situationer, hvor man kan miste ham. Øhm, så er det jo bare det der med, at man er bange for at gøre noget forkert, bange for, at han slår sig, ja. når han er så lille. Præcis. Jeg har en enkelt gang været sådan... En gang babysitter sådan... Mm. Overvåger for en, der skulle sove <laughs> i 3-4 timer eller sådan noget. noget. Og da, da, den der babylarm, den sådan ligesom begynder at larme, og han græder, og jeg er sådan... Here we go. Nu skulle jeg ud, og jeg skulle hente om den der barnvogn. <laughs> Æ, Alfred, til jeg, atøj, inden Det er jeg tvivl. en af mine venner. ikke bare et random barn. Ja. Jeg, har bare troppet at Jeg havde, jeg havde fundet... jeg var bare dem, ja, ja. så bare nede for en dagpleje. <laughs> Nej, nej, jeg ved ikke, de skulle eller andet. Så spurgte de mig, så jeg havde været mange, der sagde nej, går jeg ud fra. <laughs> så, og jeg, legit, han skulle bare sove, og det gjorde han også. Og jeg får ham, så jeg tror med sådan en time tilbage, eller sådan noget, får jeg ham bare ud, op af barnevognen, ind, og det eneste, jeg ved, jeg skal, jeg skal bare give ham sådan en lille juice eller sådan noget, og så skal jeg bare sidde og se tv med ham. Det er det eneste. Jeg gik i panik. Jeg er sådan, hvad nu hvis han falder i sofaen, og hovedet først ned i hjørnet, <laughs> ja, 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 og det er kvæl i den der juicebrik. Ja, ja. <laughs> og der var ikke, du var ikke noget at sætte på? Intet? Nej, nej. nej. Der er, er så altså meget nervøsitet, ja. som man bare kommer sig over med tiden. Altså det, altså, det bliver bedre, vil du sige. Du ja, føler ja. allerede, du kan mærke. Ja, yeah. for eksempel nu, ja, nu sover han jo på eget værelse, så nu jo. oplever jeg ikke det der med, at han trækker vejret dybt mere og sådan noget. Men du vil køre om? <laughs> ja. <laughs> men, men det er jo fordi At der kommer et tidspunkt Hvor de kommer sig over det der Med at det kan ske ja. og, og det håber jeg og Gætter på Det okay. er sket nu ja. Fordi ellers så ville der vel ikke være nogen Der nogensinde puttede dem på eget værelse Før at de var over den det periode Det Ja, Ja, ja. Nej det er selvfølgelig rigtigt det, det, <laughs> det håber han, det Og maden den Bliver han stadig lidt Sådan lige nogle gange okay. men, men han øh, I forhold til i starten Hvor man skal hen og banke ham på ryggen Så kommer han sig selv over det nu Okay okay Det er det jo Er det også sådan Hvor du skal smage på maden For ligesom at vise han gider, Altså for han gider at spise det. Nu er jeg jo ret kredsen. Ja, det er det. Så det, øhm, det gør jeg ikke. Nå. Men det er jo heldigvis mig, der laver mad hver dag. Så... Og der er bare pommes frito. Nej, nej, Nå, okay. men, der er mad, men der er mad, jeg kan lide hver dag. okay. Ej, smart, smart, smart. I hvert fald til aftensmad. Mm. Så øh, hvad han får til middagsmad og morgenmad og sådan noget der, det er lidt forskelligt. Jeg, jeg smager ikke hans grød Ej, men om det, nemlig, det, nemlig. det det, skal Ej, jeg, smager, jeg, ikke opleve. Jeg, skal bærem, jeg, har lidt, jeg har set folk bruge den der taktik, sådan, ja. hvor at, oh, så smager jeg på det, så, mm. så kan du også. for Nogle gange, det gange lader jeg så ja. ja, det er smart. Så er det jo at du lige taber den ned på tunge. Fuck lam. Så spiser han det aldrig igen. Jeg begynder bare at kaste op. Godt salg -trik. Okay. Nå. No. det var jo en ting, jeg håbede, der ville ske ved, at jeg blev far. Det var, at jeg blev mindre kredsen. Det er ikke sket nu. Det ikke. Oh, fuck. Fordi, jeg har ikke smagt én ny ting, siden han kom til verden. Shit, du du fuck. Det er det, der mit problem, fordi jeg sidder altså og tænker, jeg er også fucking kredsen. sådan altså, der er en eller andet dag, så er jeg nødt til at også bare steppe op. Jeg kan ikke bare sidde og være sådan, jeg gider ikke have salat. Og så sidder min treårige år sådan, ja, jeg tror bare, Men du det skal for, lære det. Jeg tror bare, det er for sent for mig. Okay. Vi må spise hver for sig, når han bliver gammel nok oh, til at forstå ting. Men det må du ikke sige, man. Det er mit håb. det, er, faktisk virkelig dårligt tegn, det der. løb, det er kørt. Nå, jeg har da, du har da smagt pære. Ja, yeah, <laughs> så det, det er da en ny ting. Det er rigtigt. Så, men jeg, det var ikke, fordi jeg synes, det var mega fedt jo. Så, det var ikke, vil. fordi han ikke kunne lide det. Det var bare, fordi han smagte det. Nå, jamen er det ikke sådan med mange ting? jeg vil sige, en smagsløj ja, smagsløg ændrer sig jo i løbet af ens liv. Så hver gang jeg siger til Isabella, for eksempel, jeg kan ikke lide øh, øh så siger hun, men har du nogensinde smagt det? Ja, da jeg var en 6-7 år, yeah. så har det jo ændret din smagsløg. Ja, okay, yeah, okay. fair nok. Ja. Yeah. Jeg tror alligevel, for eksempel sådan noget som Chamingang. Det har jeg heller ikke fået, siden jeg var 5-6 år. Oh, men det er, jeg er stadig sådan en, en traumatisk oplevelse over det. Er det er Jamen det er det jo. Så det, det kan godt være, at mit smagsløg har udviklet sig siden. Yeah. Der er no chance, at jeg kan lide det lort. Isabella er, det er allergisk over for svampe. Så. For, det får vi sgu heller ikke. Ej, hvor ja. Gave. det er du bare mig. Kæmpe gave. Oh. Du kan da bare lade være med at spise det Det gør jeg også Men det, var <laughs> sådan Hvis man er sådan ude sådan, Du ved For eksempel på en restaurant hvis jeg får en forkert bestilling, jeg siger ikke noget. Nej, det gør jeg heller ikke. Altså, det vil jeg ikke kunne. Det er det meget, meget nemmere, hvis jeg har lagisk over for ting. Bare sådan, det er lærkisk ah, ah, Den har jeg engang kan jeg brugt Kan du ikke bare for. sige det? Jamen, jeg har også brugt den før. Men du er ikke på en restaurant. du er på sådan en voldbestilling. Så du viser skrifter og jeg sådan, ah, der trykker vi sendt. jeg er ah. <laughs> <laughs> Ja, jeg kan ikke huske, hvad det var. Det var sådan noget totalt Jo, det var det der, øh, det er fordi, jeg skulle stille en bagel, tror jeg. Og den ost, de prøvede i, det var bare sådan noget klamt plastikost. Så var det, at jeg sagde, at jeg var <laughs> I stedet for bare at sige udenrigs. I stedet for bare at sige... Bro, <laughs> det er jo ikke meningen. Det er mange år siden. Det var different times, okay? okay. Corona okay. ramte mig hårdt. Ja, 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 ja. Sig, jeg sig. Ja. Bare du er nysgerrig. Hvad fanden er det, du har på din arm? Det er lige nu, du har været til festival. Åh, oh, yeah, oh, nej. jeg, var, jeg, altså. jeg var i Lalandia i weekenden. Åh oh, ja, det er rigtigt. Og så ligesom, ja, ligesom man altid har festivalarmbånd og så videre så har jeg bare min Lalandia. Der er mig. bare dem, der går med sådan syv øh, armbånd til okay. Yeah. så kravser han bare ti fra Lalandia om, et par år. Vi samler på dem, bro. <laughs> altså jeg kan godt huske, da jeg kom hjem fra Champions League final der havde ikke lige taget middag i brother Du har været i Lalandia. <laughs> Good times, you. And he's proud of <laughs> it. Ja, det skal jeg love for. Jeg skal flexe Jeg har ikke engang betalt for turen. Det er jeg ikke i tvivl om. Endnu større flex. Det, nej, det, det er mere trist. Hvordan er det trist? Fordi, du ikke har betalt. Ja. Men hvor mange var I afsted? otte. Hvem har betalt for turen? Min, altså Helenas falder. Uh, har de betalt for 8? Skajsen. Ja. Hold da Ja, men altså, det skal siges. Jeg tilbød at være sådan. Jamen der tænker jeg, jeg hvis man så rutinok nok, ja. slår man så så ikke bare sådan sammen og siger, okay, i stedet for at der er to, der giver for 8, så betaler alle lige en smule ekstra. Så rammer vi Mallorca. <laughs> okay. Det er da okay. realistisk. Du kan ikke bare lige tage til Mallorca sådan en weekend, jo. Det kan du da godt. Jeg går i skole og sådan noget. Det kan du da godt i weekenden. Du kan sgu ikke i skole i weekenden. Nå, nej, men altså, så vil jeg gerne have en længere Vil du tur bare tage Mallorca? til Mallorca. i to dage? Ja, det er også det, jeg tænker. Så La jeg, vil hellere det til, jeg vil hellere det La -Landia. La -Landia, kan du godt lige tage to dage, bare lidt sådan, at hygge og så videre, og så er det ja. det. Men Mallorca, der skal du have sted sådan flere dage. Der er altså ja. Også sådan, ja, når man tager til udlandet minimum en uge. Ja, Jamen, jeg, er da enig. Det fodboldtur. Jeg er, jeg, er, stadig enig, men det er mere, hvorfor? <laughs> Lalandia. <laughs> La det kunne vi da også have gjort, men altså, de spurgte mig bare lige pludselig sådan, hey, uh, vil I med Lalandia? Så var sure, Så skulle ja. jeg ikke så og sige, ah, Uh, vi kunne tage til Mallorca, yeah. <laughs> hvis vi lige slår os sammen. Altså, prøv at høre nu de her. Det er, de jeg her, er det Jamen, så må vi gøre det Du til... kan stadig have en hel dag i Mallorca, i stedet for to hele dage i Lalandia. Nej, det jo... Jeg gik jo ikke gik... igennem gik... flyrejsen og alt det lort, bare for at være der en dag. Lalandia kan du lige køre derned på en anden time eller sådan noget, så det er også... Stadig. Hvor er det henne? Billund. Ja, okay. Jeg kan, godt, jeg kan godt lide, det siger du lige sådan øh, tre minutter inden i samtalen. Hvor er det egentlig henne? <laughs> Jamen, jeg var, jeg var ikke sikker. Er der kun, har vi kun et? Øh, bare lige i Forborg. No. <laughs> ja, vi, har, vi har tre. Har vi tre? Ja. Shit. Yes. Jeg tror faktisk, jeg kører forbi det eller andet der. Er det ikke noget med på den anden side, der ligger sådan et sandslot? På den anden side af vejen. Sådan en kæmpe IRL-sandslot. Det kommer sgu an på, hvilken land jeg snakker dem? Altså, jeg tror, at jo, den i Søndervig, tror jeg, jeg, har. Hvis jeg det er det, du snakker om. Det ved jeg, jeg sgu da ikke, hvor. Jeg var i den i Billund. Prøv for, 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 for at forestille dig, vi kørte en halvanden time til Billund, altså for at komme ja. i i Billund. Det var jo en tredjedel af turen for at komme til Mallorca, så skulle du lige op i flyet bagefter, og så til dit hotel i Mallorca. Du, ja. kan, du kan, godt se det. Så kunne du lige høre en helt relevant podcast i den mellemtiden. Det kunne man jo. Ja, Nej, ja. ah, det, det er færre. Jeg tror bare, det er mig, der er sådan begyndt at tænke, fuck, jeg gad godt til Mallorca. <laughs> det kan jeg godt mærke. Altså, jeg kan godt have noget varme. Det er bedre, der gør det. Jeg Det er bare så mørkt hele tiden. Hele tiden? Ja. Det er virkelig, øh, demotiverende. Som bare står op, så er det mørkt i løbet af dagen, så er det mørkt, det regner lidt. Ja. Yeah. Det er sådan, der er aldrig lys. Nej. Yeah. Ved That's true. Det er men lidt du lidt også dårligt Ja. Yeah. Yeah. Jeg bliver da mega deprimeret uh, af mørkt you. vejr. Også fordi, at så hver gang jeg bevæger mig udenfor, så kan jeg ikke se noget. <laughs> Hvad er det der er med dine øjne? Det tror ikke, jeg har forstået. Jeg er ja, begge, begge, han er bare... Altså, du er nærsynet? Nej, han... Nej jeg er natteblind. Han når også. du er natteblind? Så det vil sige, at når det er mørkt, så kan jeg ikke sådan oh. se noget. Han kan heller ikke ja. se noget, når det er lys, ah, der ser jeg lidt bedre. Ja. ja men der er han ud se også, der Ja, der var jeg også i problemer. <laughs> klokken 17 eller nej, hvad var det 19? Ja. Hvor fanden vi 19 eller sådan noget? Ja, det tror jeg. 19. Og der var, altså vi kunne nærmest ikke se noget på banen for lyset ude udbygning, det er så fucking dårligt. Oh, ja. så Begge ude på sidelinjen. Åh oh, fuck. <laughs> Lin var sådan muldvarp. Han <laughs> ikke hvor bolden var. Jeg, jeg tror, du, analyserede, du mig, jeg, isker, jeg analyserede. Jeg. Ja. ja. smart. Og så spurgte jeg en af dem jeg var med om han ikke lige ville kommentere lidt for mig, hvad der ja. skete og sådan noget. Når, når bolden var langt væk. Ja, men, jeg har været i de desperate tider. Sådan, da jeg gik i sådan, slut folkeskole og sådan noget. Jeg sad nogle gange sådan med min telefon og zoomede ind på tavlen, for jeg kunne se, hvad der stod. Ja. Se, den har jeg aldrig lavet, så du har officielt dårligere syn end mig. Ja, jeg har så også fået linser. Nå oh, ja. <laughs> du har bare valgt ikke at gøre noget ved det. Nej, har du ikke, bruger du ikke linser? Nej, jeg har ikke linser. Nej, jeg bruger ikke sådan noget. Jeg du skulle da der, hvor du ikke kan se en skid. Min syn er fint. Du kan ikke vi kan lige, få syn er ikke fint, der vi lige. Du kan ikke få linser for at, at kvarter. være natteblind. Du kan <laughs> yeah. ikke få linser for at være natteblind. Jeg viser telefonen her, og du sad sådan her. Ja. bevars. man kan ikke gøre noget. Nej, Du kan ikke bare få et par linser, så du ikke natteblind længere. Men Altså, ja, som du siger, hvis du, hvis du, du kan ikke se, hvad der er på Jodgårds telefon. Jeg har faktisk et fodbold skal med dig, den, hvor du stod, stod. skulle bare lige fokusere. Der, der, var på et tidspunkt hjemme ved os øh, i, øh, i Tavlov, oh, oh, også, yeah. hvor vi skulle bestille pizza. Ja. Og vi stod sådan, vi var fem, seks, der skulle have pizza. Ja. Og så begge, han kom bare sådan gående han skulle hele vejen op til skærmen. <laughs> for at se, hvad der stod. For de andre, de stod på sådan 3-4 meters afstand. Men begge, han skulle tæt på. Okay. Og der tænkte også bare, du bliver nødt til at gøre noget ved det. Du har, hvad, det, kan jeg slet ikke. det er 20 minutter siden, jeg sagde, at vi ikke skulle snakke om mine øjne <laughs> i podcasten. Det er der ingen, der er interesseret i at høre. Nej, okay. Men, øh, har du noget, du rigtig gerne vil snakke om, så? Ja, noget, okay. du har på hjerte? I har også dårlige øjne. Alle har dårlige øjne, man ved det bare ikke. Ja, men vi har bare Og gjort noget ved det. Lever ved at med jo. Nogen lever med det. Jeg, jeg har aldrig været ude for nogen ulykker på grund af mit syn. <laughs> ikke nu. Ikke endnu. Præcis. Det kommer heller ikke. Okay. Eller det håber jeg ikke. Det, fandme, det regner meget i dag. Ja, ja. Så pas på. Det er, det er, jo ikke grundet synet, hvis det Og er Og det er lige ja. myldertrafikken, når vi er færdige her. Uff. Så. Ja. Det er faktisk, Men det er godt, så går det langsomt. Det er rigtigt. Så <laughs> so good luck begge. Det kan an <laughs> på, når der kører bilen. Ja, så går det jo ekstra langsomt. Nej, det kommer an på. Der det er også nogen, der får det til at gå rigtig, rigtig hurtigt. Ja, true. Det er ikke nogen, der vil anbefale at køre med. Nå. No. Ellers, øh... Vi, ja, vi har selvfølgelig rigtig meget fodbold på programmet i dag. Og ikke fordi vi har sådan den mest spændende uge. Men jeg vil dog lige give, lige give et par shoutouts. outs mm -hmm. Det ene, det er lidt random. Jeg ved ikke, om han stadig er i gang. Men der er en af mine følgere. Han har godt gang med at se alle mine videoer forfra. Og så har jeg skrevet til ham, Why? du skal skrive en kommentar på alle videoer, når du sætter den færdig. Og se, det er jo derfor, du får så mange visninger. <laughs> <laughs> nu skal du bare begynde at gøre det samme. Det er så, uh, hvem skulle jeg få til det? Det, er så det, der er det jeg ikke, gider ikke gider jo. Din mor vil da sikkert gerne. Ja, <laughs> ah, yeah, true. Altså, men hun har jo set dem alle sammen 3-4 gange. Det er selvfølgelig rigtigt. Og hun kom til at alle sammen. Hun er ja, for, ja, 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 ja. Hun god for, Hun skriver et hjerte på dem alle sammen. Ja. God for okay. algoritmen. Ja, det er så fint. Ja, det er faktisk mega smart. Det er genialt. Ja, at, man så får, kun får 2-3 kommentarer på hver video. Det, jeg ved ikke, ja. hvor godt det er for algoritmen. Det må du jo så svare på. Det ved jeg ikke. Jeg får ikke kommentarer. Jeg synes heller ikke. Jeg synes generelt, at man får så mange kommentarer lige for siden. Nej. Ej, det er det... fordi, man ikke siger noget kontroversielt, tror jeg. Hvis man bare er sådan en good boy, så er de bare sådan, Så er en, der skriver god video, og en anden, der skriver, fuck, din mega dårlig. Det, det. Er sådan det. Er sådan det. <laughs> ja, okay. Færd. Og det er stadig efter, man lige har fået en ny mikrofon. Ja. Yeah. Det, for men, der en du ny har mig. da ikke dårlig lyd, har du det? Det synes jeg jo ikke mere. No. Men det er jo stadig en, der skriver. No. No. No, folk vil altid snakke. Få der en ny mik. Okay. Ja. Ja, ja. Det kan aldrig <laughs> det kan være det du? Er, er hun ja. ikke sur på mig? Min mor? Ja. Over hvad? Den der, den der small video der. Var det ikke der, hvor hun... Uh, small? Jamen, der, der, hvor du havde cropped den forkert. Eller det der obs settings der. Nå, no, oh, no, okay. ja, hvor hun sagde... <laughs> gav hun ikke mig skylden for det? Jo, jo, det var noget med... Hvad for noget? Hvorfor optager I den ikke bare om? Hvorfor gør I det ikke bare igen? Og er, det, er det JK, der ikke gider mere? Fordi du lige har lavet en fejl? Nej, nej, mor. Det var fordi, vi åbnede en pakke, og den findes ikke mere. <laughs> ja, så det, var, ja det, det var ikke så godt. Men uh, vi fik lavet en video efterfølgende. Ja. Og du får lavet masser af videoer. Du, er du daily? Ja, ja. Road to glow det hele? Og så ja. lige en mix? Ja, sådan... Jeg ved ikke hvad planen er Lige Ej. pludselig så Lige pludselig efter de første 3-4 episoder Så tænkte jeg bare Okay Det er det her jeg går med Som sådan en fast ting Men jeg vil gerne lave noget ud over det Det er bare som om Lige nu Starten af FC24 Det er ja. også der hvor der er, Ligesom det er der vi har mest travlt Så er det også der der er mest travlt For DBU Så det er faktisk også nu ah. her At jeg, jeg laver mest for dem Så når det på et tidspunkt lige okay. Går lidt hen igen Så skal jeg også have lavet nogle Andre sjovere videoer Okay Ja det tænker jeg da Exciting times du har allerede planer, kan jeg høre, med, uh -huh. med ja, Herre, Jeg har masser af planer, hele, og, og slet ikke tid til at elever. udføre dem. Jeg vil sige, hvis man er, altså, hvor der er vilje, hvor der vej. Ja. Ved du, hvem Dan Aarons er? Ja. Det er jeg lidt glad for, at du siger. For ellers har du ikke... Altså i forhold til lige at følge lidt med i FIFA-ting. Mm. Det er ret vigtigt at kunne kende, den største. Men han er jo væk i to uger, når han skulle ind i noget, der hedder Locked In. Mm. Uh, han har forberedt... Det så jeg faktisk godt på en Twitter. 58 videoer. Men, men var det... Øh, det Eftersom han skrev så højt et tal, så fik han til at lyde, som om det var sådan lidt en joke. Men gælder det også sådan shorts ja, og han har clips han har og sådan noget der? han har 20 shorts. Ja, okay. Og så havde han, tror det var 16 draft challenges. Og så <laughs> okay. havde han vist også omkring 15-20 Road to Glory-episoder. Er det kun i Danmark, at draft er lort, siden han har optaget 20 så af dem? Så kæft, mand. Men det er egentlig sjovt, fordi jeg synes, at draft i udlandet er der ikke noget, folk rigtig råder sig ud i. Nej. Hvor at sommermåned af draft challenges i Danmark, altså det er jo, det er jo banger. Nå. Det ser du bare nu. Nå, <laughs> ja, men Graus, rystede også på hovedet. Jeg ved ikke, om det var os. Men øh, ikke for mig. Virkelig? Men du laver aldrig draft challenge, så gør du? Jo, jo, jo. Gør du det? Mener du? Ja, det, det, er jo lidt trist, at jeg ikke har set det, fordi det, det hjælper jo heller ikke. Det forklarer nok, hvorfor ja. at det ikke er så... Det, det så, kan så, hvis jeg skal lave så big en draft, så kommer, kommer og... der, i hvert fald 100 videoer op. 100 videoer? <laughs> måske 20 i hvert fald. Jeg synes heller ikke... Jeg synes ikke nu har jeg, ikke, jeg har ikke lavet det i FC 24 men jeg har ikke, ikke synes det sidste år i 24-23 overhovedet. Jeg, jeg ved det ikke jeg, ja. jeg tror også det er fordi Jeg får den rigtige titel Og så videre Det er bare draft Det er noget af det sjoveste at lave Synes jeg Noget af yeah. det sjoveste at spille Men man kan bare ikke rigtig Forsvare det over for sig selv Hvis det sådan virkelig Er dårligt I forhold til alt andet man laver Præcis Folk ja. vil bogstaveligt talt hellere at se mig Spille 30 skuptballskampe Og åbne rewards ja. Det er også vildt 52 kopakker. Ja Og jeg har fået Al elite 1 3 gange i år indtil videre Altså jeg vil sige, Jeg søgte på Lasse Lund draft Der kom en fre og er så ikke jo. Måske, ja, Lasse Beklund, og så står der, draft, søg, en der, og så er der sådan, Dingo jobbe en ude i mit liv, så er der mig. Ja? Jamen, det må jo være en fejl jo. Jeg har lavet tusind draft-videoer. Jeg, jeg, tror, jeg har en playlist, der hedder Draft Channel. <laughs> hvad, altså, hvad, hvad er det, du har lige nu, Bække? Eller hvad, hvad du ude i her? Kan man ikke søge på... Ja, jeg tror ikke, man kan søge på telefonen. Der er altså det der keyword, der man wow. kan søge på. Prøv lige at skrive ned i kommentaren, alle jer, der har set mig lave en draft challenge. <laughs> playlist. Nul kommentarer på dagens video. Ja. <laughs> yeah. Ah okay, men det, det er lidt uh, heller altså, ikke det, jeg råder mest Du har noget, altså, hvis jeg, ja, Nu sidder jeg og kigge i din playlist der. Ja. Du har noget, der hedder Draft til Profit. Ja, det er, det er en serie, jeg har kørt i tre år. Ja. Også. Ja. Men det er ikke sådan en udfordring. Okay. Det er bare Draft. Det er bare Draft du siger, Glory, du burde, som jeg andre kalder det. Ja. Du siger, du burde have en playlist, der hedder Draft Challenges. Ja, har jeg ikke det. Den har jeg her. Der, der er 23. Ja. Det er jo heller ikke 100. Nej, nej. Men jeg sagde, sagde, jeg ikke også 20 bag. Men er det ikke oh, også okay. Sådan, okay. siden okay, FIFA 16 ja, sikkert eller sådan noget? Jo, men jeg tror også, jeg stoppede med at proppe dem på playlisten. Ah, ja, ja, for det er den sidste for sådan et år siden. ja. <laughs> ja, okay. Så det er det svært okay. at vurdere, om de klarer sig godt i hvert fald. Det er rigtigt. Ah, jeg det, det der med playlister, jeg ved ikke hvad med jer, men jeg synes ikke, det fungerer så godt. det, godt. Det fungerer Folk ikke. Folk bruger ikke Nej, det playlister. gør det ikke, men det er sjovt at have, synes jeg. jeg, jeg gør ja, det, synes jeg gør det også. bare for at holde systemet. Ja, ja det, det er ulukkende for mig selv, at gøre det. Men når jeg selv ser YouTube, hvis jeg følger med i en serie, så, play, så at det er på en playlist, det betyder alt for mig, fordi ellers kan jeg ikke finde rundt i det. Det er rigtigt, det giver mening. Det er faktisk meget få YouTube-serier, jeg har set, din ja. dine nba det gør du ikke med. Det er ellers meget hyggeligt, når du laver det. Ja. Yeah. Men øhm, Good times, bad times. Er det også bad times. Og nok fordi, der ikke er så mange visninger Men Mig og vi brugte det jo til, vi så det jo aftensmad. Eller så det til aftensmad. <laughs> det var fucking ja, den hyggeligt. Så hver dag, så er det enten Sideman React, eller en uh, Lasse Bigelund My Career. Da, ja. Nå, ja, men det er jeg glad for, at I, ja. at I har set. Så er I en af de, så er I jo to af de tre visninger. <laughs> Let's go. Det minder mig om, nu sagde du det der med, du har lige nævnt Sideman og øh, Danny Aarons, ja. og du var glad for at jeg vidste hvem han var, ja. trods alt, ja. jeg har jo taget en prime med til, til jer i dag, og det er der faktisk en grund til, okay. okay. først og fremmest fordi jeg skulle af med den, jeg fik den jo i, i, i følelseskabet, <laughs> og, og jeg drikker det ikke Har du smagt det? Nej jeg har ikke smagt det Det er også sygt. Jamen ja. det, men det er bare fordi jeg ikke drikker energidrik Nå, men så det er ikke energidrik det er, ikke er det nej, ikke energidrik? Hvad er det så? Det er bare en hydration drink. Ja, det er almindelig det er saftevand. Det er saftevand. Nå, det er saftevand. Okay. Ja, ja. Nå. No. Yeah. Det smager det. Ja. Men det sjove er, JK, jeg har jo aldrig nogensinde set... Og sygt at sidde og sige, mens du sidder med en monster. Jamen, det var det. <laughs> <laughs> er, er, det så nu, jeg skal sige, det vil jeg hellere have en sukkerfri sodavand. Sådan, yeah. sådan er ja, Ja, det, er færdigt. Ja, det, det jeg Nå, du siger. Jeg har jo aldrig set en, uh, en sideman video Hvis du spurgte mig, hvem de var, så ville jeg ikke have nogen idé, udover sådan KSI måske. I søndags. Fordi at du på din stream lige siger, oh, Sightmen har uploadet uh, Among Us. I'll be there, tror jeg, du sagde. Og så tænker jeg, fuck, jeg har lyst til at se Among Us. Oh my god. Og siden søndag. Jeg oh, tror, jeg har set alle deres Among Us-videoer yeah. siden i søndags. Oh my god, det er vildt. Du bare har bare haft den mulighed at se det for første gang. Ja. ja. Det er ja. guldminer. Wow. Hvor er Among Us sjovt? Og, og det er jo så første gang, at jeg har stiftet bekendtskab med de her, som jeg har hørt, jeg nævne navnet side, men tusind gange. Men Jeg har altid været sådan, uh, what's the fuss about? -agtig. Nej, for det er ikke lige, lige noget, jeg har dykket ned i. Nej, det fordi... er sygt nok, vi er i 2023. Det er crazy, det er faktisk crazy for ja. mig. Jamen, er du, det... ja. what? Og, og, det er sådan, jeg undrer mig stadig lidt over, hvad de laver sådan ud. De har vel alle sammen været hver for sig på et eller andet tidspunkt, Aha. sådan ja. YouTube-mæssigt. Ja, har de alle og sammen stadig. været FIFA ligesom KSI? Undtagen væk. Ja. Yeah. Okay. Ja, yeah, rimelig så Så de er samlet igennem FIFA alligevel? Yeah. Det, så er det faktisk er... utroligt, at jeg ikke kender dem fordi yeah. at jeg så yeah. meget YouTube dengang. Det er det, det er, sådan, er heller ikke helt altså så road to show, men det var jo altid Pax. Jeg skulle præ... til at sige, jeg tror jeg, jeg har set nogle road to show videoer tilbage i 13, 14, ja. 15, men jeg har ikke synes det har været særlig sjovt. Okay. Jeg ja. synes det har været meget øh, fake, tror jeg. Det har oh, det også, det også det. været. Det var det i hvert fald, det har <laughs> vi fundet ud af. <laughs> og, og, og det var jeg jo på det tidspunkt øh, gammel nok til at se, tror jeg. Der vi andre bare små babyer. Ja. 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 ja men, jeg, var jo, jeg var jo jeg har jo været 19 på det tidspunkt eller sådan, ja. og så er man jo ikke helt medmindre mindre man er mat. Men, <laughs> ja, selvfølgelig. men det var lidt en sjov historie, og så tænkte jeg, Nå, no, det, det, var, var det var faktisk på grund af fuldstændig tilfældighed, at jeg var inde på din stream Full lige dark. på det tidspunkt. Og havde du ikke sagt det der, så havde jeg stadig aldrig set dem. Det havde set noget video med dem. Ej, Ja, fordi så. jeg, jeg nåede det punkt, hvor jeg sidder nogle gange og tjekker deres Among Us video, bare lige for at være sikker på, har jeg misset en eller anden. Ja. Nej, det må du ikke. Du må ikke misse en site Among Us. Ej, det, er ja, det fucking er, fedt. Det er, det Hvorfor laver vi ikke Among Us content? Kan vi ikke finde ud af det, ligesom de kan? Jeg spørge. så, I skrev om det i gruppen her den anden dag. Ja. Hvor jeg var sådan lidt, jeg er fucking på til at spille Among Us. Jeg vil sygt gerne spille det. Det kræver altid et, men er ti, men de har jo også alle mulige mods til. Ja, ja. De spiller jo noget nyt hver gang. Men, men kan, vi, kan, vi, kan, vi, ikke gøre det? Jo. det er ikke noget Eller er det noget, de har? Nå, no, okay. Det er vi skal ikke 10 personer. Det er mere der. Men kan vi hvad mener du? Okay, jeg 10 personer Hvis du spørger Så kan du få alle i verden med <laughs> Okay Men William på 8 har ikke så Du så kan lette skrive til Danny Aaron Så vil han sikkert være med <laughs> <laughs> Nej men Det der også gør Seidmann og Mungertor Det er at du ser jo Videoen Den ser, Der ser du alles perspektiv Ja Det er jo det der gør det så fedt Men okay. det er det Man skal have en virkelig god editor Der kan finde ja. ud af at lave det Ja det er Men men det har du vel også Ja er, altså Jeg nælder hvis ikke kunne gøre det ja. Mest fordi jeg ved Simons editor Chipfat, han inspireret til meget af måden, han en klipper på. Ja. Både på med teksten, altså sådan den fond, han bruger, farven, musikken. Ja, musikken, skulle jeg sige. Den, den er, har han ja, også brugt ja, mm. øh, meget af det, han har. Så Niller vil sagtens kunne gøre det, men... Altså, altså, at, jeg vil det lige lidt... sige, jeg er på, selvom vi ikke optager det. Jeg vil bare gerne spille det. Ja, ja, det er men jeg synes bare, det er så altså grineren, at folk... Jeg tror, jeg tror, jeg, jeg synes, at Among Us er kedeligt i længden, hvis man bare sidder og spiller 20 games, de samme syv mennesker. Ja, ja. Fordi så til sidst, så bliver det bare meget det samme. Men yes. hvis der er kamera på, hvis vi skal filme det, så, tror, så, man kan det kan man kunstens. så, kan man, måske opfinde nogle ting. Sådan, ligesom, ja. øh, okay, nu gør jeg lige det her i det her game, som ja. jeg normalt aldrig ville gøre. Ge, det er okay. også det. De stemmer jo en ud, hvis han bare siger, at han fucked up. Ja. Ja. Så er det sådan, der, der, er en anden, der kan slå hjælp for en sex med andre mennesker. Men ham der, han, han sagde noget dumt, så stemmer vi ham ud. Ja, lige præcis. <laughs> men du er nervøs for, at man ikke kan samle 10. Ja. Er de altid 10 i deres? Ja. No. De er altid. Ja, det de være. Vi, Er vi ikke 8 inde i søndagsklubben? klubben. det ved jeg ikke. messengergruppen. Det tror jeg da. Ja, i, i hvert fald, ja, det omkring. Mm. Så allerede der. Lævligt godt. Lævligt yeah, det godt. Det, burde vi overveje på et tidspunkt. Det kunne være meget meget måske ikke lige så meget FCI content. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Men det, er egentlig jeg aner ikke hvordan det vil klare sig i Danmark, fordi hvem, hvem lavede det? Det gjorde mig træls. Det klarede ja. så godt dem. Og det banede ja, det bangede jo. Altså virkelig virkelig meget. Ja. Men så er der også nogen der det er måske fordi der streamer highlights, men jeg tror også Jack gjorde det. tror ikke, det fik så meget. Okay. Jeg lavede en enkel, den fik sådan 40.000. Ja, det er rigtigt. Det var good times. Så ved vi sige. da, hvilken kanal, vi skal lave det på. <laughs> <laughs> altså, jeg vil også sige, at det kunne være sjovt at se, hvis, hvis jeg gav Niller en, en fil, ja. hvor man igen 11 personer, der skal optage deres facecam og gameplay. Men, 11? men det er jo det med, at hvis, hvis, editoren ligger tid i det, og, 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 selv synes, det er sjovt, så tror jeg, det kan blive fucking godt. Men ja. hvis han også bare sådan, ah, jeg gider egentlig at gøre det her, så bliver det jo ikke... altså, så jeg, jeg tror, Niller vil så... elske at redigere mange, også bare fordi han altså, vokser op med Sideman selv. Ja. Det tror jeg, så, så. har vi jo manden til jobbet. Bevares, bevares. <laughs> Men øh, igen, de 10 mennesker. Jeg vil... Nævn syv mennesker. Okay, vi er fem Også tre møns. Ja, mad, ja jeg nævner, jeg 10, mæns, 10 altså, fordi vi er tre. Okay. Hvem, hvad var det, jeg sagde? Igen, hvad? Altså syv ud over os. Fordi vi, lad os sige, at vi er tre var på. Møns, Matt, Opinji, Klaas. KLB vil nok også gerne være med. Ja, så er ja. vi på otte. Så skal vi bare finde to. Ja. Spørg os Søndergaard, om han vil være med. Sikkert. Han vil sikkert helt sikkert you gang. go. Dingo. Ja. Og jeg overvejer Dingo Ding. Among Us. Ja, overvejer at få yeah. Dingo til at optage op hans gameplay og facecam. <laughs> tror du ikke, han kan det? Hvis du bare lærer ham det, som du oh, lærer mig, man. så skal du nok lige huske at <laughs> det er fortælle nice ham de <laughs> rigtige ting. Ja, ja, for satan. Opinji <laughs> vil aldrig være på til Among Us, tror jeg. Det var, han var ah, vildt lidt med ja, han i det? videoen. vi har det ja. slår Han var vildt lidt med i den video, du har op på din kanal. Jamen, det er også tre år siden. Men så er der også andre. Altså, yeah. jeg ja, jeg, jeg er medlem stadig af sådan en FIFA-gruppe. bare oh, lige forbryg øh, med. Der, der hedder, hedder Blokken. Sådan, yeah. øh, jeg, tror, kender I Bimse. Jeg har hørt navnet. Jeg hører navnet, Han er jo også, han er kampgrineren han vil være dårlig til Among Us, men god at have med. Er der nogen, der Hæ? vil være gode til Among Us af dem, vi har? Pinji. Pinji, mand, han er også bare gammel. Ja, han er jamen. Jeg, jeg, jeg vil ikke kunne finde ud af det. Jeg føler, at vi har spillet med Bimsy faktisk Among Us før. Ja, det kan jo godt være. Det er rimelig overvist, at vi har. Det kan sagtens være. Og jeg kan forestille mig, at han ikke var særlig god. Klaas, er han ikke ret god? Til... Jeg tror, at Klaas slår sådan en type, der er god. men ja, Klaas, han, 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 siger at han er god til meget, og så falder <laughs> han jo lidt efter. Ja, F.L. har lidt eksposet. Ja, oh, det må oh, man bare oh, sige. Oh. I forhold til at bruge så meget tid på det, og penge, skal det lige siges. Ja, det er ark, det koster 300 kr. kroner. Eller sådan. Ah, så er det altså skidt, og ligger han sidst? Eller ligger ja, han, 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 er næst, han delte næst sidst med Matt. Flot. Og så KLB, altså tæller ikke med. Men var det dig, der skrev, at jeg havde fået flest point i den runde her? Ja. Hvordan kan jeg have fået det, hvis Matt havde triple captain øh, Holland? Øh, resten af hans ålder ikke så godt. Det er jo ja. mærkeligt. Ja. Men jeg var også ja, jeg var lidt heldig. Meget heldig, kan man jo sige, det var når, heldigt. når jeg ikke havde ændret hold, ja. I, for, I, forhold, øh, øh, I, forhold til, at jeg havde tre skader, og de tre på bænken klarede sig sådan, okay. Nå, for, så de kom bare ind. Ja, så det var, det var ret random. Men. Okay, skal vi nu bekræfter den? Vi kan lige gå i dybden med det senere, men skal bare lige bekræfte det rent faktisk. Ja, du, klager sig om Matt har 599, så har 572. Så har du nummer 3, mm. fik 87 point, 615. Så kommer Mørens 652, og så mig med 654. Holy shit, I er stadig langt foran. Hvad sker der for det? Fordi jeg er bare god. Ja, ja. men, men jeg, jeg, skulle lige til at sige, fordi jeg var 100 point bag øh, i min fodboldgruppe. Der spiller vi jo også som en trøje. Ja. Jeg var 100 point bag ham, der ligger nummer et. Og, og, det virkede som om, han var sindssyg. Altså han bare fik mega mange point hver runde. Men så lige, nu er jeg kun sådan 20 point efter. Efter oh, den runde her. Så jeg troede måske, at, at, jeg var sådan op på at være... Nå, jeg har også ret mange point, tænkte jeg. Men I har bare 60, 60 point mere. Jeg tror også meget, at og vi ligger rigtig, rigtig godt sådan generelt. Ja. Altså hvis man også kigger sådan hele verden og Danmark og så Ja, hvad er det, de altid skriver, de der FPL-typer på X, at hvis man er top 2 millioner i verden, så er man god. Er det noget i den stil? Eller er det top 200.000 måske? Ja, jeg vil næsten 200.000. Altså jeg er 174.000. Ja. Så. så er du god i hvert fald. Ja, så lykke jeg. Det, jeg tror målet, det er måske bare altså, rundt for at sige, at man er god. Det er nok også top 1000 i Danmark, fordi jeg er 100, eller 1.188. Mm. Så der er lige et stykke op endnu. Men, øh. Ellers er der den der, øh, der er relevant liga. Der er nummer 39. Okay, det er det Og så er der Fantasy, Jesper Simons øh, liga. Ja. Der er 360, så er det lidt et stykke noget. Man skal også bare tænke på, at I har vel heller ikke brugt nogen af jeres ting endnu. Bench Boost og Triple Caps. Jeg har øh, brugt, war, øh, hvad hedder det? Ja, wildcard. Ja. Uh, free Hit, hvad den nu hedder. Ja, Wildcard. Jeg har brugt det Wildcard. Det jeg ja. jo, Men øh. du har ikke brugt de ting, så du får ekstra point i nogen runder. Nej, jeg har ikke brugt det. Noget. Det der er der jo mange andre, der har. jeg ja, Matt har brugt det ene. Så på den måde, Gud, <laughs> fam, hvad? han, har ikke, brugt bench boost, men han har brugt triple captain, og han har brugt free hit. Ja, okay. Eller har han eller, det? Eller kun møns? Oh, det kan jeg ikke. Cool. Jeg ville jo Just have brugt, jeg ville have brugt øh, free hit i sidste uge, men det vil jeg ikke glemme det. Men det er fordi, jeg skal virkelig lave et større puslespil for at kunne få Salah ind. Og med den sæson, Salah har i gang med, så bliver jeg nødt til det. Yeah, jeg bliver yeah, nødt yeah. til det. Det er også derfor, det er wildcardet, altså free hit, det er, hvor du bruger det i en runde for det tilbage. Nå. No. Så der er et, jeg troede kun, man havde to forskellige, eller tre forskellige ting. Men der, der er, er så fire. Der er bench boost. Yeah. Ja. Det, ja. det giver sig selv. Triple captain giver sig selv. Wildcard, det er hvor du i en runde ubegrænset transfer Og så får du holdet tilbage i næste runde Nej, det er free hit Nej, ah, sorry Free hit, yeah. free ja hit. Der gør det Og wildcard, ja. dem får du to af okay. En før runde 20 Og en efter runde 20 yeah. Hvor du bare kan leve ubegrænset Og Det var wildcard, jeg ville lave så Ja, det giver mening det... Men Jeg har altid troet, at folk bare kaldte det to forskellige ting Men at det var det samme yes. ah. det er hit og jeg, jeg tænker aldrig over dig et free hit For jeg vil aldrig vide, hvornår jeg skal bruge det Jeg føler, det, det skal du bruge Den runde, hvor der er to runde, altså, hvor holdet har to kampe så har, yeah. Der har allerede været en double game week Det var så Luton og Burnley eller, Som havde to kampe, så det kunne ikke rigtig betale sig Eller hvis du har en masse Liverpool, Arsenal City, United spillere mm. Og de fire hold, som møder hinanden Indbyrdes i en rundt Men det er jo ikke sikkert, at de gør det oh, <laughs> Men så kunne man yeah, også godt overveje, hvis man gerne vil have nogen af dem ud yeah, Fordi, det, er, man, fordi det er, man tænker, oh, det er 2-0-0 kamp yeah. altså, Hvis man kigger den her, så har man Liverpool, de har Luton, Forest, de har øh, Villa har Forest Og øh, City har Bournemouth som mm. måske også bare gerne siger, okay, fuck it, så kører jeg bare fuldt ud på de tre hold. og så forventer de smadrer dem. <laughs> så det er lidt forskellige taktik der. Ja. Jeg ved, om Luton og Burnley og Sheffield, de bare bliver ved med at tabe Helt sådan. <laughs> det kan vi jo komme ind på i fodbold senere. Og alle tre slår rekord for oh, dårligste på ja. ingen kan, ja, kan jeg, øh, Nu spørger jeg lige om noget. Er, er, der mulighed for, at man må tisse øh, midt under podcasten? Ja, ja okay. Bare roligt. Det gør Matt hver Nogle gange så gør han det to gange. Ja, for Nå, okay. han, han Så snakker I bare videre. Ja. Vil du afsted? Ja, du, have du skal have nøglen med. Du har styr på systemet. Øh, nogenlunde, jeg ja. kan I, i hvert fald godt finde ud af det. okay, se, Kraus. så godt. Det er, hvad der sker, når man giver en mand, der ikke drikker en energidrik, en energidrik. Ah, ja. Er det, er det, er det. Ja. Ja. ja, det er... Ja. det er nej, nej, det er min nøgle. Det er den der, hvor der kun er en. Ja, den, altså, den er... Yes. Den der, ja, tak. Præcis. No. Du låner bare de der. De passer sikkert også til dine... Øh, ja. <laughs> Sindssygt. Det er så sygt. Begge tager og de der træsko på. på, på Sæt på mine fødder. Jeg er altså 44, så er de løst. Jeg et lige nærmest ja, de, ikke. Ja, de kunne er store. er ret store. Jeg kunne nærmest ikke få sin fod ned i dem, mand. Hvad? Produkt først, siger du? Du siger, du skulle have sådan nogle kæmpe fødder. Ja, man, man, man. Ser du ikke det? Nej, det er sko, kæmpe sko, du ved sådan Jordans og sådan Nå, noget. Nå på der. den måde. Okay, okay, okay. Nå, øh okay, på den jeg måde. tænker vi vi tager samtalen her, fordi de kan ikke høre ham. Gøre. Øh, men øh, jeg ved ikke, vi var inde på noget FIFA og sådan noget. Men vi snakker egentlig med, der var selvfølgelig det der med der. Det, ja, okay, som vi jo lige har. Men så du ser Sideman der Us faktisk? Ja, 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 jeg elsker det. Okay, shit, mand. Jeg troede faktisk, jeg, for jeg ved, Matt gør. Ja. Altså, Begge, kan du komme ud? Ikke, han kan lige ikke låse Du skal bare rive hurtigt døren. Den er den er, den er, den er ikke låst. Til venstre. Det var du lige låst. Den skal til venstre låsen, Baker. Ja, den ja. var låst først, og nu skal du løsne den op. Og den er lidt stram, det giver jeg dig. Hvad? Du skal... Jesus. Jeg har aldrig set noget lignende <laughs> yes, Jeg er så ked af okay, folk på podcast I'm so sorry for, at podcasten ikke kan se, det, kan se kan det her se det, der. Yeah. det er bare begge, der står hiver i lås <laughs> Jeg har aldrig set en mand slås med en dør før <laughs> Fuck, det ser sygt ud Hold da var oh, okay. hele kropsvægten Og så drejede han hovedet uh. og kroppen med Det var spørgsmålet om tid, hvor han satte benet op <laughs> Og så bare lavede vægten i <laughs> Fucking hell Jamen, så har vi lige haft to kæreste nu her Nå, okay, sygt nok For jeg ved nemlig, at Matt han er vist meget passioneret omkring... Yeah. Uh, Sidemen Among Us. Ej, okay. jeg bliver, altså hver gang, altså det, det, er en af de få ting, jeg så ser hver gang, ind. det er faktisk, jeg skulle spørge ind på, hvad du egentlig har tilbage, når du, når du ser nogen og noget, hvad du så ser på YouTube. Jeg har nemlig legit nærmest kun Cyberman Among Us, ja. og, og Chris MD videoer. Uh, oh, ja, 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 den er også god. Øh, de videoer MD Fordi der, bare, der, der, får du bare fodbold og underholdning og så ja, videre. Ja, ja, ja. Men okay, har du andet så? Jeg har den, dem der Hive Mind. Ja, dem har nu, du godt nævnt. Som ja. jeg nævnte de laver bare, det altså det er det er musikorienteret. Ja. Jeg går meget på musik, så det er bare sådan, hvad mener du med at du går op i musik? Når sådan, altså jeg elsker at se folk snakke om og sådan analysere musik og uh -huh. altså lytte til albums og, og komme med deres anmeldelser. Så og det ham uh, Skalleguden. Hvad er her? Ja, Fantano, Fantano er Ja, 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 ja ham elsker jeg elsker at se. Det, ja, det jeg nok. Ja. Er du så typen der danner holdninger selv eller ud fra hvad andre siger? Oh. Fordi det er jo svært. Jeg synes yeah. musik er svært at gøre sig klog på, hvad der er. For eksempel når der kommer den der goat, sådan. hvorfor er det, at Kendrick er goat? Hvorfor er det, yeah. at Drake er overrated? Sådan? Og det er som om, mange har forskellige holdninger. Ja, yeah, Men for eksempel ham der er Fantamo, det er bare sådan, når folk de kommer med en liste. Uh, J. Cole, bedste songwriter, L. Så er det sådan, Nå, okay, jeg troede, alle synes, <laughs> han var The Goat. Om Fantano, Fantano er sådan lidt, lidt, lidt kendt for, at han har nogle meget kontroversielle holdninger på mange punkter. Mm. En af hans mest kontroversielle, det er mit yndlingsalbum of all time, Kanye West, det det der, det hedder My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Og mm. hvis du spørger rimelig mange specielt rap-fans, så vil de sige, at det er nok af det bedste albums of all time. Øh, nok det bedste Kanye-album. Og han gav det en 6 ud af 10 score. Oh. Og det er han blevet sådan meget ja, infamous okay. for. Så jeg vil lige sige, når det kommer til Fantano, så skal man... Altså, jeg ser hans reviews, fordi jeg synes, det er sjovt, fordi jeg synes, han er entertaining at høre på. Mm. Det er meget sjældent, jeg er enig med ham. Okay, så ja. hvordan øh, vurderer du, når noget godt og dårligt? Det, det er faktisk sjovt, fordi lige når det kommer til musik... Jeg er straight up på det punkt, og så må man sige, at det er lidt overfladisk. Men for mig, om et album eller en sang er, er god, handler 9 ud af 10 gange om, om, det er, altså om jeg synes, det er fedt at lytte til. Okay. For der er rigtig mange, der har den der med, så kommer nogen med et album, og så er det sådan lidt noget storytelling-album, hvor og nogle af sangene er lidt langsomme, og nogle af sangene er lidt unikke, fordi de har en eller anden fortælling, mm. de prøver at fortælle i, i det her album her. Hvor jeg sådan, det kan jeg godt appreciate for, hvad det er. Altså ja. det, det, det er smukt, og det er artistisk, og mega fedt. Men altså any day of week, stik mig et eller andet fucking banger, med et eller andet fedt beat, og, og nogen ja, det er der også står, sådan, og jeg har det, det er jo især fordi, jeg er jo ikke cool religiøs, inden for rap, og Nej. sådan noget, men for eksempel, da, jeg tror det var til Cole, allerede det jeg siger det her, det kommer til at finde folk, <laughs> Æh, men jeg mener, han droppede et album, og så, jeg var sådan det ikke, det siger mig ikke det store, men så var der den der transition, fra ham, til Little Baby. No, Hvor jeg var sådan, yeah, bror, det, det der, det er different. Og det er som om, det gjorde resten af sangen bedre. Ja. Yeah. At der, tre minutter ind i sangen, så er der en fucking sindssyg transition. Okay, det er Pride is the Devil, du snakker om. Ja, ja, præcis. Om, og den er på albumet, The Off Season, tror jeg det hedder. Og du mener så, at den sang var ikke sådan noget specielt, først da du lyttede til den, men så kom det der, yeah. den der transition. Og så var du bare sådan helt, wow. Nej, altså ikke fordi sangen er fucking guttet, men nu har jeg bare mere lyst altså, Ja, så kan jeg godt høre sangen, fordi så ser yeah. jeg bare frem til, at den del kommer. Ja, yeah, ja, yeah, fair. Men jeg vil ikke vurdere, ud fra albumet, at det her er en fucking god sang eller det her nah, en fucking trash-sang, eller yeah. whatever. Fordi, altså med rap. Jeg yeah, yeah. aner det ikke. Nej, giver mening. Men sådan, jeg synes, at... rap er så svært, fordi der er jo nogen, de snakker bare. Ja, ja, ja. Altså yeah, Kanye absolut. er mærkelig, Kendrick er... De er jo alle sammen forskellige. De kan alle sammen... Du kan alle sammen jeg, jeg ved ikke, hvad det... Du kan en sang, der er lidt anderledes for dem så alle sammen. De kunne udgive alt muligt musik. Ja. Og jeg vil ikke vide, om en anmelder synes, at det gør noget dårligt. Nej, det, det ved jeg. Det, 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 det gør jeg følge af. Men jeg tror bare, jeg kommer kommet til den konklusion, at musik er nok det mest subjektive i hele verden. Ja. Altså, du, du, du kan spørge 100 forskellige mennesker, og de kan have hver især en forskellig holdning. Så du, du får 100 forskellige holdninger, af at de 100 forskellige ja. mennesker. Altså. Og der er jeg bare sådan lidt, men så, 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 så tror jeg bare, at jeg er noget et punkt, hvor for mig er det vigtigste bare, at jeg kan selv lide det. Altså, for faktisk en af mine yndlingskunstnere er Taylor Swift og jeg føler ikke, der er en mere hadet kunstner lige pt. Men Amen, det er også fordi, hun er den største, så det giver sig selv. Ja, ja, så det kommer selvfølgelig haters af det. Men når, når, hvis folk hater på hende, og siger sådan, og oh, det der, og oh, Taylor Swift, og jeg fatter ikke, folk synes, du kan lide hende, så er sådan lidt, nej men fair nok. Okay, ja. jeg, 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 kan. Ja, det er det, det er svært, okay, at, svært at diskutere musik, fordi ja. jeg føler ikke, der er facts. Præcis. Nej, du opfører det er totalt forskelligt. Ja. Og, og, nogen kan bare lide noget andet. Begge, du kan, lide, du kan lide dansk musik, ved jeg. Ja. Du okay. kan lide Disney-musik. Jeg kan lide meget musik. Du kan lide Disney-musik. Mm? Ja. Nej, det er også der, godt. der er bangers der. Det er der. Så okay, så lige hurtigt et spørgsmål. Hvad er den goated Disney-film? Løvens konge selvfølgelig. Nej, okay, det giver tatoveringen måske også væk. <laughs> Og okay, hvad, hvad med, hvad med, sang? Disney-sang? For der, der ved jeg, der er en, jeg ved, du elsker. Men jeg skal se, om du siger den. altså, der er mange. Der er sindssygt mange. Jeg elsker jo alle fra Løvens konge. Ja. Men jeg kan også godt lide uh, Mulan-sangen. Ja. Jeg ja, ja. er en mand. Det er også, altså, det er jo en, det er også en klassiker. Ja. Du, du, siger, at du... Øh, altså, jamen, der jeg er tror, også bjørne, jeg... jamen, der er bjørnebrødre. Upsigt, er det det, du taler om? ja, altså, ja altså, jeg altså, tror der var bjørnebrødre. Der er virkelig mange gode bjørnebrødre sange også. <laughs> de men er du så mest til dem på dansk eller engelsk? Øh, jamen, der er jo nogle af filmene, som jeg uh, har yeah. set på begge sprog. Men ja. der er også nogle af, for eksempel sådan noget som bjørnebrødre. aldrig set den på engelsk. Jeg en aner ikke engang, hvordan sangene lyder på Nej. engelsk. Og jeg kan ikke godt vide, hvordan de der... Øh, regndyr, eller, hvordan, de er, hvordan de lyder på engelsk? Nå, hvad, er det, der? De der dumme to ting. Åh, elgen. Ælger. det er, det, det hedder, ja. Ej, æh, Ej, regndyr. Var det et forsøg på at sige rensdyr? Ej, jeg tænkte, Nå, rensdyr. Nå, rensdyr, ja. Har du smidt el og, ja. og rensdyr sammen? Jeg kan jeg sammen, kunne, jeg så ikke, huske, huske Hvad det hedder. El. Oh, det, ja. Er, ja. Men det, var, det fordi, har jeg ikke sagt i mange år, ord, det var. Men, men, det var fordi, <laughs> sådan var det vel også, æh, Krause. Du, måske, du er lidt yngre, men da vi var unge, der var det jo sådan, eller børn. Altså børn, børn. Ja. Der fik man jo en VHS. Der kunne du jo ikke skifte sprog, som man kan på DVD jo. Så der, hvis du fik Harry Potter på dansk, så må du se den på dansk. Ja, det er også ja, det, jeg var bare vokset op med, at alt, øh, alt Disney, jeg så, det ja, var dansk. Precis. Så jeg blev jo forelsket i den danske Selena Gomes. <laughs> og så fandt jeg jo så ud af at sige, at sådan lyder hun så ikke. <laughs> øh, men nu hun er faktisk ikke fra Danmark. Nej. Men jeg er så stadig den dag i dag, der vil jeg se, om det er Kim Possible, eller det er Frikvarter, eller om det er Bjørnebrødre, eller The Ice Age, eller whatever. Tegnefilm vil jeg stadig se på dansk. Det er nostalgi. Det er ja, 100%. nostalgi, det er det bedste i hele verden. Oh, det er det fedeste. Ja. Det er det fedeste. Min for til slot, hvor folk sådan grafik og sådan, skal jeg ikke hjælpe dig med en ny formel? Nej, aften siden 5 16. Mm. Så jeg, hvad beholder den bare. Det var, det var jeg faktisk også overrasket over at se, men jeg var sådan, jeg kan sgu godt lide det. Jamen, det kan du jeg ikke. snakker så tit og så meget om, om så om hvor meget det betyder. Ja. Og så nogle gange nostalgi, det kan bare lige Ja, så meget. det kan man komme langt med. Altså, kan du kører også Kongen af og Premier League, det er det samme. Ja, præcis. Altså, sådan, du, både du fortsætter serien, men du kører samme koncept med formel og så Ja, præcis. Det, det er sådan, så ved folk, hvad de får. Ja, og det synes jeg, det, det er noget vigtigt i YouTube. Fordi hvis man stadig har en nostalgi, så er det fordi, du stadig har altså, glæden ved det, mm. ved YouTube. Præcis. I stedet for for eksempel nu, uh, Nick Top Topgård, han ser jo på Marks podcast det der med, at alle, der laver YouTube, efterhånden laver videoer, de ikke kan lide selv at lave længere. Ja, altså de, de laver bare det, der virker. Mm. Præcis. Ja, det føler jeg ikke, at han har... Det er ikke meget forkert. Nej, præcis. Det kommer fra en mand, der laver vis video, men bevarer. <laughs> uh, så... Enig, det er fedt. No. Uh... Men det er vel også logisk. Alle vil jo make it. Altså, alle yeah, vil... yeah, I get it. Altså, jeg er ikke... Selvfølgelig laver folk det, som hvis de, hvis de tænker, det her, det kan man få visninger på. Så skal man også Så gøre går det. man jo efter at lave det. fordi YouTube i sig selv, det er jo... Det er jo bare fedt at sige, hvis, især hvis man kan leve af det. Mm. Det er jo noget af det fedeste her i verden. Så hvis man nogle gange lige skal spise noget bestemt mad for en video, der klarer sig godt, så du kan vokse, så du måske med tiden kan lave en fodboldvlog, som du nok hellere vil lave, ja så går det jo lige op. Det er jo heller ikke, fordi alle tager ind på et 8-4 job og har lyst til at være der i 8 timer. Nej. Straight up ved det kontor. Det er faktisk fem en om ugen. god pointe, ja. Fordi at det ender til det, så er du også bare nødt til at skabe... Lig ja, ligesom hvis man er ansat i firma, du skal skabe resultater. Mm. Og så må man gøre det en gang imellem, man ikke synes, at det er fedt. Ja, der er jo ikke nogen, der bare går fra bund til top på en dag. Det er jo sådan, jeg har det med ja. mine sponsorater, som jeg har snakket så meget om. <laughs> <laughs> ja, jeg ved Hvad så? Hvad er der med dem? Jeg har bare sagt, at der er mange af de sponsorer, som jeg får, der ikke giver mening. Og det har I da også ret i. Jeg, det har bom... no, jeg ikke sagt. Er jeg er uskyldig. Jo, jo, jo. Var det du er ikke eller der, der? hvad? <laughs> nej, nej. <laughs> okay. -Katten, den, den synes jeg den giver okay. Det synes mening. jeg nemlig også. Men det er den eneste, jeg, kunne huske, jeg ja? kan huske, vi snakker om. Kan I ikke jeg huske det der øh, bike-spil? <laughs> <laughs> det, det der bike-spil, jeg skulle spille. Der fik jeg en sviner på podcasten, for jeg sagde sagt ja til det. Og jeg var bare sådan. skal er i Ja. Jeg jeg prøve, jeg, jeg, og jeg forstår det. Og det er også derfor, vi kan så joke med det. Men for fanden, jeg sagde også ja til det. 2K konservat yeah. dengang Og, og, jeg har og, og aldrig. jeg spurgt at... ja. Ja. Nej, du blev var så spurgte. fucking sur Åh, ja, oh, jeg, jeg var for Fuck, du var bedst bare... Jeg kan huske, jeg fik mailen Jeg sad og tænkte sådan <laughs> Så skulle jeg lige sige at I kunne skrive til ham her begge Han ville nok sætte mere pris på det Men så var jeg sådan lidt Prøv, prøv <laughs> Jeg skal have monies <laughs> Fordi Kraus sagde beløbet Og det var sådan 6.000 Og jeg sad yeah. bare og tænkte What the fuck yeah, det, det Men det var, det var, var nærmest 1.000 kroner per visning Men vi er enige om, at det var for to år siden Jo Og jeg blev jo spurgt sidste år og havde faktisk, synes jeg selv, et godt samarbejde med dem. Jeg skulle lave sindssygt meget for dem. Men Ja. Øh. Yeah. Okay. Altså, men, 2K. Mm, og, uh -huh. øh, og, og, de sagde, at de var sindssygt tilfredse, og jeg var sådan, oh, kan vi ikke please lave en fast aftale, fordi så har jeg en grund til at blive ved med at spille yeah, NBA. ja, øh, Og åh, oh, det kan jeg lige spørge 2K om, så hørte jeg aldrig frem igen. Og de skrev jo <laughs> ikke, til, og de skrev ikke til mig i år. Nej, det han? var det samme, jeg havde med MyProtein. Jeg mm. havde haft tre måneder med dem, right? Og, og så, uden at sige, hvad jeg fik og sådan noget, men det jeg ved var, at for tre måneder, det fik jeg et beløb, og en tredjedel af det beløb solgte jeg for. Ja. Altså, det, okay. det genererede jeg dem igennem min kode. Ja. Så lad os sige, at jeg tjente 150.000, så jeg solgt for 50.000. Ja. Det var igen, er jo tilfældigvis ikke en i de tal, men bare for at sætte det op. Mm. Så tænkte jeg, okay, fuck for sindssygt. Du kan ikke fortælle mig, at Jax og Mark og dem, de sælger for en tredjedel af det, de tjener. Jeg ved ikke, hvad de tjener. Nok rigeligt. Så hvis det er 30.000, så sælger de for 10.000. det er Det nægter jeg at tro på. Det er altså fair nok, hvis de gør, men det var imponerende. Og så skrev jeg også bare på ham med kuttene og sagde, ja, jeg ja, er helt sikker. Jeg skal lige på en ferie. men lige tilbage efter filmen. Vend tilbage. Skrev til ham et halvt år senere eller sådan noget. Og så fik jeg bare sådan en autogenereret mail, om den ikke eksisterede længere, oh den mail. Nej. <laughs> så var nej. Det var den eneste kontaktperson, jeg havde til mig i protein. Yeah. Og så begyndte jeg at træne siden. Nu vil det også give endnu mere mening. Det er, det er, altså oh. hårdt, det der med at føle, at man leverer et godt stykke arbejde, yeah. og så bliver man bare sådan... Øh, bliver bare skidt på. Ja. ja, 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 præcis. Jamen, ja. Og, og det er sådan... Fordi så skal de lade være med at skrive, når, hvis man spørger sådan, når man, er, I, er I tilfredse med resultaterne? Ja, det er vi. Ja, lad være med at skrive det, hvis ja. I ikke er det. Ja, ja, hvis det er det, løgn. Ja, det, er det. det, er ligesom, du tager ikke på en date, og vil du ses igen? Ja, og, sådan, og så, så ser du der bare, bare igen. <laughs> så er det bare det. Det er sådan <laughs> den vibe, jeg får. Der ja. har oh, Just yeah, I Eat, it. de har været nice og mm. forlænge. Og, og, Monster har egentlig også gerne Men sådan Just Eat, det er bare ikke været gennem mig. Det er igennem et agency. Så jeg tror bare, det er fordi, vi er nok bare dårlige til at forhandle. Helt sikkert. Og dårlige ja, ja. til at skrive mails, sikkert Råd, også. Det er. også det, ja, jeg, er, jeg, er elendig til at skrive mails. Jeg ved, Matt, har sendt en mail med chat GVT. Jeg ved ikke, om det virkede. Jeg kan huske, hvem det var til, ja, til. Jeg, sponsorat. Og, ja. ja det, jeg, vil ikke, jeg vil ikke, expose ham, men jeg, vil, jeg kan huske, hvem det var til. Og ja. de har ikke svaret. No. Oh. Jeg, jeg, har, jeg, har, spurgt ham. Kom igen. No, ja. eller en, enten det, eller jeg så bliver det ikke til noget. I ja, jeg, noget. Jeg, jeg kan godt huske, hvem der er nu. Ja, okay, ja, okay det er rigtigt. Så sidder jeg som den eneste udvidende her, som altid. Ja, sorry. Det er måske fair nok Jeg tror ikke det gør noget Det er bare for hans skyld Det gør han selv ikke Måske fordi det var Rent faktisk en god mail Han havde sendt Ja, Ellers Jeg har lige et spørgsmål Et spørgsmål? Ja er til mig Til jer begge Okay Har I sådan Nogensinde drømt Et eller andet Omkring jeres fodboldhold Og her mener jeg specifikt Har I nogensinde drømt At jeres hold Har spillet en kamp Altså jeg har fuckt op en PT Okay. Okay. Men det er ikke noget med det. Jeg drøm, altså jeg drøm, <laughs> siden min nye seng er kommet, ja. der har jeg fucked op drømme Jeg drømte om den her podcast i dag. Oh, nice. Og så drømte jeg, at vi glemte at nævne Street Bill i starten. Så, og du tog hjem, så mig og Kørs, vi skulle optage introen om. <laughs> <laughs> Hvor ligegyldig en drøm er det lige. Og den God, går han synes. blev rasende. Nej, det er noget, vi lidt til. Og vi optog det i en gymnastiksal. <laughs> okay. Altså, det er må, måske is. Time. jeg, jeg finder ikke på det. Crazy det er nok. hver nat, jeg har en fucked op drøm. Ja, jeg har jo været inde og søge på sådan en øh, drømmetydning ret mange gange. Ja. Fordi hvis man har gentagende de samme drømme, så er det højst sandsynligt et tegn på et eller andet. Ja, og kan du så lige forklare mig, fordi i sidste uge, nærmest det hver nat, højst der drømte jeg, at jeg er død. Er der en, der prøver at slå mig ihjel, eller sådan noget? Hvad betyder det? What the fuck? Det betyder vel, fordi at du er bange for et skridt i dit liv, du skal til at tage. Oh, det var dybt svar. Nå, det er rigtigt. Okay, det er og, og den, lige præcis det der med at være bange for noget og springe ud i noget, det kan være mange forskellige drømme. Det kan også være, har du kørekort? Og du og du har også dit kørekort. Ja. Hvis man drømmer at man sidder i en bil og man bare ikke kan finde ud af at køre. Har i nogen det har jeg aldrig gjort før. Det aldrig, og jeg har at også man kun øh, lige fået kørekort. For eksempel så, ja, du ja. sætter ja. den i bakgear, du skal bakke ud et eller andet sted og du kan bare ikke få den til at stoppe. Ja. Det det er et tegn på det samme og det drømmer jeg sindssygt tit. Ja, det men jeg forstår det bare ikke fordi jeg springer aldrig ud i noget nyt i mit liv. <laughs> jeg har det samme <laughs> æh, der. men hvad ved jeg ikke, hvad det er jeg er bange for? Hvad sagde du det betød? At man at man er bange for at springe eller et nyt skridt man skal til at tage i sit liv og så er man bange for det. Okay. For jeg har drømt det før. Ja yeah. mm. Altså sådan det der Hvor jeg sådan hvor Legit bare som om At jeg ikke havde kørt en bil før Som om at jeg bare kørte lige ud Og så lige så, så kørte jeg 180 Og så speederen virkede ikke Eller mm. bremsen virkede ikke sådan. Oh, Hvorfor, hvorfor? Okay. Men det jeg kontrol over. Men det. Det, altså jeg tror jeg kunne nævne En del drømme Som sådan de fleste De siger det har jeg prøvet Når det er de der Klassiske drømmetydninger Hvor, hvor der også, Man kan også drømme Ja Blandt andet at man mm. falder Eller at alle yeah. ens tænder falder ud Ja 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 What Den har jeg aldrig haft yeah. Hvad er no. det øh det kan jeg ikke huske. No, for men øh, den sidste drøm jeg havde og jeg kan fandme heller ikke huske hvad det var. Men det er at man har et stykke tyggegummi i munden. Ja. Og så kan man tage det ud, men tyggegummidet bliver bare ved med at være længere og længere Ej, og der er evigt tyggegummi. Okay. Og hvad fanden var det det betød fordi det var sådan jeg snakkede med Isabella om det, og var bare sådan det passer bare ikke. Hvorfor har jeg haft den drøm? Igen et eller andet med noget at man sidder fast i. Man har et eller andet traume som man sidder fast i, og jeg var ja. bare sådan hvad fanden er det for et traume? Okay, så der er legit betydning bag den drøm. Ja, der. Okay, fair. trist, det håber men, øh, jeg ikke. Ja, jeg drømmer tit om mit fodboldhold. Ja, ja, ja. ja. Jeg ikke på den måde, som lyder, det lyder, på den måde, jeg lige sagde det, men... <laughs> <laughs> en i omklædningsrum. altså, mm, Jeg har altså også gode billeder af det andet Nå. <laughs> Nå, ja, fair. Det, men det, var, i vores det var bare fordi, ja, ja det, var, det har jeg oplevet rimelig mange gange, specielt her på det seneste. Mit, drøm... drømmer du om Birken eller noget? Ej, jeg talte om Chelsea. No! no, no. Jeg troede du mente om. Ja, det troede jeg også. No, no. Okay, det forklares for det der med. Okay, nu forstår oh, jeg hvad du mener. Nå, du drømmer om Chelsea. Jeg drømmer så ret om det. Det holder jeg aldrig med. Åh oh, shit. Jeg, det er jo meget rigtigt, bro. Jeg, du... Det er ikke drømme. <laughs> ja, nej, true. Vi er også fordi i hver eneste drøm der vinder i så. Nej, så taber vi jo. Det er ikke en drøm. <laughs> ja, det er virkelig. Ja, det er virkeligheden. Ja, virkelig. ja, virkelig. <laughs> Men det sker, og det, og det er altid sådan nogle syge ting at jeg, jeg drømmer ikke, at jeg ser kampen. Jeg, jeg, jeg har en drøm om, at jeg ikke kan se kampen. Mm. Så jeg tjekker først livescore på et eller andet tidspunkt, og der fører vi kampen. Og vi fører altid sådan 2-0 eller sådan noget. Og så okay. tjekker jeg livescore, når kampen er slut, og så har vi tabt sådan 3-2. Og det, og det sker. Det, det er det samme, og det, og det gentager sig. Og sidst var det mod... Leeds, tror jeg. Og det er også været mod Bournemouth den ene gang. Du gangen, allerede forberedt på championship, eller hvad? Ja, tydeligvis. <laughs> det Jamen, jeg var bare sådan lidt, what the fuck? Altså, hvordan kan det... I, I don't get it. Nej. Men det vildeste var... Så, at, så her... Jeg, jeg skrev det bare lige ned, ikke det er sådan noget super interessant. Jeg, synes bare, det var lidt... Det var, det var så random, at det var sådan lidt... Altså, det forklarer bare, hvordan... Eller det, det, viser bare, hvordan drømmen kan være totalt fucked up nogle gange. Ja. For jeg havde, jeg havde noget med, at jeg, jeg drømte så, at igen, der var de her live scores, jeg tjekkede. Chelsea spillede vi at tabt, som vanligt åbenbart. Og så tjekkede jeg så også uh, Liverpools kamp. Og, øhm, I drømmen? Ja, ja, ja. ja. Okay. Og der har jeg åbenbart drømt, at, uh, at uh, Phillips <laughs> har scoret for Liverpool. Starkt. Assisteret af uh, Ragnar Klavan. Okay, Og hold jamen der ligger dig i stue også. Ja. <laughs> Og jeg tænker også bare, hvordan fucking kan man i drømmen? De har ikke engang spillet i Liverpool på samme tid, så vidt jeg... Mener? Og at Philips har sikkert været ungdomsspiller. Ja, det, ja, det være. Hold da op. Forstår, men, hvad du mener. Jeg var bare sådan lidt... <laughs> altså, hvordan fanden kommer man lige til det? Altså, jeg tænker... det er skulle lige Liverpool ja. være... Nå, hvad? Sgu... Klarer man lige at Philips. det havde sindssygt nok. jeg, jeg tænkte bare, om I havde noget, I lige kunne huske, at I havde drømt noget ja, men, i nærheden. Jeg drømmer så fucking meget, og jeg glemmer det bare. Okay, fair. Jeg havde, og så vågner jeg op, og så er sådan helt sikkert. for så vågner jeg måske sådan klokken syv. og oh, fuck, en syg drøm. Den skal jeg lige huske. Men jeg skal jeg skal jo skrive det ned, for jeg falder i søvn igen, ja. og så husker jeg ikke en skid. Præcis. Så det, det er ikke et problem. Mm. Og derfor, du skrev til mig klokken 8 i morges, fordi du lige var vågnet. Fordi at jeg, jeg var overrasket over, at du skrev til mig så tidligt. Skrev klokken 8? Ja. Gør yeah. Ja. Nå, men jeg falder søvn igen, så. <lødisk> det var det, jeg Men ja, og der har jeg faktisk lige drømt det der med podcasten der. Det er ja. nok derfor, at jeg har dig sådan. Ja, dig. Så, jeg ja. skal lige huske, at jeg tror, lige at <lødisk> for det gjort det her. Ja, det ikke mening. Nå, sygdagen. Jeg har også faktisk, jeg, apropos det med drømmesyding, der er den der med, at man et, det er med, en skole brænder ned, eller sådan noget. Og jeg, jeg har også haft mange sådan med skole, der... Jeg har det, ja, det jo source, Jeg jeg havde sådan. en, hvor vi, var, vi sad inde i vores musiklokale, og så kom der lava mm. ind i vores musiklokale. Og så skulle vi løbe væk fra det der lava der. Og så er der den klassiske selvfølgelig, med at man er nøgen. Den har jeg haft en del gange. Det der med, at man, man bare tøj på i drømmen. Og du kan ikke rigtig gøre noget. Du, du, står der bare. Du, lige pludselig står du bare med det, det hele offentligt. Det er 100% et eller andet med dårligt selvværd, tror jeg. Det tror jeg også, det er. Eller, eller noget, du har oplevet noget... Øhm, ja, pinligt. et, eller andet pinligt, der. Ja. ja noget ja. ydmygende. Men altså alle de der drømme, hvis man virkelig vil, så kan man gå ind og søge på alle sine drømme på nettet, så er der masser af sådan nogle drømmetydninger. Og det giver sgu egentlig okay mening. Hvis man ja. oplever den samme drøm flere gange, så giver det okay mening lige at tjekke, om det betyder et eller andet. Ja. Ja. Det... ja det... Ikke fordi man skal være overtroisk og sådan noget, men det giver bare god mening. Der kan jo sagtens være noget, hvis man har den samme drøm. Har I kunnet lose a dream? Tape den? Nej, faktisk aldrig. Nej, nej, der hvor man kan gå, med... Er det ikke noget, du med vilje at gå ind i en drøm? ikke sådan der? Og det er det der med, at du vågner, mens du er i drømmen. Ja, du ved, du drømmer. Ja. Det er det. Præcis. Det, her, oh, det jeg er, har, har jeg prøvet én gang, da jeg var helt lille. Jamen, det er også mange år tilbage. Det var good times. Men, men okay. det, var, okay. var det, det var, bare, var du... en fucking mærkelig situation. Ja, jeg var også i mit folkeskole, så det var lidt ligegyldigt. Altså, jeg gik ikke i folkeskole, men jeg var på mit folkeskole. Ja. ja. Og jeg, i drømmen var jeg også i den alder, tror jeg. Det ved ikke, du ser jo ikke dig selv. Mm. Men så ja, det har været lidt underligt. Jeg var gammel, egentlig i sin drømme. Fordi man kan, vel, kan man kan have kick? flashbacks i sin drømme? Det ved jeg ikke. Jeg kan jo huske en drøm, jeg havde, og det var også det med at falde. Og det er igen, det er så lang tid siden, jeg kan ikke huske, hvornår det var. Men der faldt jeg sådan fra luften af, og det var ned mod min børnehave. <laughs> Men jeg har gået i skole, eller sådan noget, så jeg ved ikke lige hvorfor. Okay. Så jeg ved ikke, om jeg har været et barn der, der gik i børnehave, eller om det er bare mig selv. Mm. Sygt. Mm. mm. Godt spørgsmål. Hvor gammel man er i sin drømme? Ja, der kan jo, uh, altid noget generelt er jo bare mega interessant, også fordi der er ikke nogen, der har en forklaring på det. Der er ikke nogen, der kan forklare, hvorfor vi drømmer. Det, det, det er så crazy Der er nok nogen der kan Der Nå, er mange det... der påstår At det er noget af det sidste Man tænker på Inden man øh, falder i søvn <laughs> Men det passer ikke Nej. Det er bare Philip så klar Men det er bare det du <laughs> ja, det. det har jeg jo ikke tænkt på <laughs> Krause har jeg tænkt på Hvordan kan vi opgradere Vores forsvar <laughs> Det ja. oh, sagde mig ikke en fra <laughs> Jeg vil sige Min kan nok godt passe I forhold til det med podcast Det vil jeg ikke udelukke Men, men siger man. du så at, at du har drømt At jeg var med i podcasten ja. Men smuttet, Og så skrev du til mig om morgenen Om jeg ville være med Skriver du til dig i morges? Nej i går morges klokken 8. Nå no, var det ikke no, Nej nej der, der, der stod jeg bare op Åh oh, no, okay Jeg skal op og træne jo Åh oh, ja yes. Fuldt tidligt Jeg gør det om mandagen Jeg kunne virkelig heller ikke forstå Hvis det var dag Jeg havde skrevet klokken 8 Nej det var det ikke Ja det, okay. det er vildt Hvis du havde drømt ja, at, at han var med Og så først vågner op og tænker Han skal med Det er et tegn Det er ah, et tegn yeah. Han skal være med <laughs> Det skal jeg love for Hold da op Nå no. Okay I see, I see, I see. Men det var så fordi Du havde drømt om noget. Oh ja. Ja. ja Vi er tabt igen Kom igen Uheldigt ja. Det er også vildt, altså så drømmer det der, det skal ligesom, jeg kan få et break fra virkeligheden. Så <laughs> det bare stadig shit. Altså, yeah. det er fandme også Så det Jeg er egentlig spændt på, i forhold til det, det der sådan med, med Danny Aronsen, når han kommer tilbage. Eller egentlig bare sådan giver den generelt, mens han er væk. Sådan om det kan, hvis hans visninger bare holder sig op, mm. og man sådan andre kunne blive inspireret af bare. Han, han tager bare væk i to uger. Mm. jeg, ja, jeg kan ikke vide, hvordan han har og at kunne gøre det her. Altså sådan, jeg vil gerne høre nogle svar på, hvor lang tid han har startet det her øh, pre-record og sådan noget. Det mm. tror jeg ikke, han vil svare. <laughs> jeg sad tænkt, jeg sad, men det, det jeg så tænkte på, det var, at hvis han stoppede med at uploade, om visningerne så vil falde for os, eller om de vil stige. Uh. Fordi, tror jeg, tror ikke, jeg, det er lidt irrelevant for os, fordi vi snakker dansk? Jeg ved, det er det, jeg ikke rigtig ved. Jeg er også egentlig, jeg er interesseret i, hvor, hvor stort publikum deler vi egentlig med Danny Aarons? Ja, jamen, det er nok mere den ja, der med, at han kan holde gang i FIFA. Ja. Mm -hmm. Og, og, og ja, jeg ved ikke, mere, altså, vi rører nok ikke lige frem i hans anbefalede. Nok ikke. <laughs> men jeg, jo, men jeg, det... Og så alligevel, fordi hvis du er en dansker... Det der, jeg kan ikke godt vide, det ved jeg faktisk ikke. Men hvis du er en dansker, der ser ja. FIFA normalt... Eller bare generelt, du ser Dan Jævens normalt, og vi så rører i hans anbefalede. Kan man ikke se et eller andet sted en analytik for sådan noget? Jeg ved det ikke. Altså, jeg ser jo Borders... Øh, ja, Glory. Ja. Ja. Og der kommer... Der er jo også danskere, I anbefaler, men det er jo, fordi jeg ser jeres videoer også normalt. Ja, okay. ja, ja. Så det kommer an på, om de er anbefalede. Jeg får aldrig noget så nyt i anbefalet, føler Nej, det jeg. Sjældent, jeg, jeg, jeg. det er faktisk sjældent. Jeg får også. kun øh, folk, hvor jeg ser deres, i, i hvert fald en gang imellem nogle af deres videoer. Ja. Får, det er måske derfor, det er så svært for nye YouTubere at komme frem. Ja, de, det fanden skulle de ryge ind til? Det er også derfor, øh, Mas, der som vi har snakket om, jeg ved ikke, hvordan jeg kom ind på hans kanal på et eller andet tidspunkt. Øhm, jeg tror faktisk bare, det var igennem hans stream. Og der havde han jo allerede... Og der havde han allerede uploadet 600 videoer eller sådan noget. Ja. Jeg har aldrig nogensinde set den i anbefaling. Ja. Ja. Så det er jo umuligt. Ja. Sådan. Jeg prøver at kigge på, om han egentlig sådan var stedig efter vores collab. Ja, men... jeg har aldrig set hans videoer i min recommended at all. Nej. Og det er jo Nå. lidt vildt, fordi jeg er fair nok, som du også siger, at altså, jeg har jo heller aldrig set hans videoer før, mm. men, men, men det er jo netop det, anbefalede burde være mm. til. De burde jo sige, hov, du ser den her FIFA-video, du kunne måske lige ham her. Det var det der med min mere JK. Ja. Altså det er jo sindssygt, den får jo tre gange visninger i forhold til subs. Mm. Fordi at... Og Nilla, Nilla skrev noget klogt, nu kan jeg selvfølgelig ikke huske det. Men jeg tror bare, det var <laughs> noget med, hvor mange et eller andet, der havde trykket på den bare én gang fra en JK FIFA-video til, at nu vil de bare smide den ud, fordi folk var tydeligvis interesserede i den, så smider de den ud alle steder. Mm. Ja. Men det fortsætter jo bare. For nu kigger jeg så for eksempel, at han havde jo selvfølgelig videoen med mig, der ramte, ramt, der ramt jeg tror 18-19.000. Mm. Og han får stadigvæk okay visninger efterfølgende. Men det er jo ikke, fordi han lige pludselig er oppe på 10.000 eller sådan noget. Nej. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg bare ikke er med, eller fordi YouTube ikke skubber den nok. Ja, det er jo et godt forhold. At... Ja. Det burde de jo netop gøre, skubbe hans video. Ja. Men det føler jeg bare ikke, de gør. Jamen, det er... Nu kører du også meget Road to Glory. Det er jo altid svært at hoppe ind i noget, mm. hvis du ikke er med fra starten af. Ja. Altså fordi, lad os sige, du laver episode 8 af Road to Glory, men jeg ikke har set de første det syv episoder. Mm. Så skal jeg også lige, okay, skal jeg så starte forfra, eller skal jeg hoppe direkte ind? Men hvis du får, lad altså, du pakket er 9 episode 8, så vil jeg sjovt nok gerne hoppe ind og se det. Ja, det er det. Men det, så, det kræver også virkelig bare, at der virkelig skal være noget godt, før man lige hopper ind midtvejs. Det er derfor, det er det, ja. det, det sværeste ved, ved, at holde Road to Glory serien kørende, ja. når man laver så mange episoder. Det er altid at have titlen, der får folk ind og kigge. Ja. ja. Det er derfor, jeg ved, og, og det er jo, det har, jeg har udelukket, altså jeg har stjålet det benhårdt fra Borders, hvordan han gør fordi jeg synes, det er den bedste Road to Glory, jeg har set, så vil man gerne kopiere det, fordi at man gerne vil lave noget, der mm -hmm. er lige så godt, selvfølgelig. Ja. så det er altid det der med, tænk over, når, når, jeg sætter mig og streamer, enten så skal jeg åbne nogle packs, altså mm. rewards, eller så skal jeg købe en ny spiller til mit hold. Yeah. Det er jo derfor folk, de sidder og spørger hele tiden, Nå, du har lige haft en Persie, hvorfor har du solgt ham igen? Jamen, det er jo fordi, jeg skal købe en ny spiller <laughs> til en ny titel, fordi, og, og jeg har jo bare ikke pakket noget sådan ordentligt år, så jeg mangler ja. bare den der video, der lige kan komme helt ud, så at folk de lige tænker, ah, kun 20 episoder, den kan jeg godt lige se på starten. Ja, I get that, I get that. Vil, jeg har ikke tænkt noget, sådan jeg næsten gerne vil give til dig. Til mig? Ja. Nå. Jeg tror gerne, jeg vil give dig en PSD til en ny Road to Glory formel oh. Ah, cool. Fordi den er de så <laughs> Er den grim? Ja. Det er da Nergård, der har lavet den. Ja, men så skal han stoppe med det. Nå. Fordi den, det, det, der er... Det, <laughs> jeg Fik du lige den. <laughs> man, man kan sige, du skal også selv sætte billede ind, jo. Men ja, det, ja, det skal jeg nu. Ja, ja. Mm. Men altså sådan med det, der er. Men jeg synes, det er umuligt. For jeg så, du, du, skrev noget i titlen, og det er sjældent, jeg læser titlen. Mm. For det er folk, de gider ikke læse. De vil gerne bare se, at kan jeg klikke ind. Mm. Men noget med, at du købte en ny spiller. Jeg kunne ikke jeg havde ikke nogen anelse om, hvem det var. Så jeg var ikke på den måde interesseret til at trykke på den. Og ja. det var så vist... Jeg ja, synes det var, ellers, jeg kunne prøve at faktisk, øh, Jamen, jeg prøver at bait faktisk nu. Det har jeg aldrig gjort førhen. Det er derfor, at man skal være clear i... Altså, som, ligesom man, når man ser formdelen, skal man ligesom vide, hvad fanden det er, man egentlig trykker på. Også fordi du har brugt dit kortdesign, der ikke findes endnu. Ja... Det det, og det var netop så noget, jeg tænkte, så vil folk jo gerne se, vi, ja, ja, lader, har en købt det kort, der er I ikke findes? aktigt betyder det ikke dig overhovedet? Nej, det er ikke. Sygt. Jeg, jeg kan godt lide din Road to Glory bag. Jeg synes, det er meget... Det, det, er, det er meget. det er det. altså også Niergaard, der har lavet øh, sådan sådan... Udover billedet, som jeg sætter ind hver gang, ja. så er det jo ham, der har lavet den, og det troede jeg, det egentlig var... Øh, der er alt for okay. meget på. Det er alt for rodet. Det er Nå, alt for rodet. Det okay, okay, Alt, alt, alt for. Prøv, nu skal jeg lige vise dig noget. AA9 skills. <laughs> <laughs> så griner Krause bare Der er en det, reaktion ja, Og så er der ja, to præcis, billeder yes. Du ved præcis hvad du får Jamen han har også 2,1 millioner subs. Han behøver ikke en thumbnail har Jeg Jeg bare lægge et hvidt billede ind. Hvorfor tror du han har 2,9 millioner folk? Jeg, Jeg synes at du prøv. burde vente Når man siger der er en grund til at han har Ja Så mange Den, ja, han, er, den han, er så clear Det er han, bare en reaktion J.K. ved af alle at jeg, jeg forstår bare ikke The fuss about uh, thumbnails er det og, og, og jeg ved bare Jeg kan ikke rigtig vende mig til At det skal være en af de vigtigste ting Det kan jeg bare ikke fordi Det forstår jeg godt begge Og det er igen men... det der med Det er ikke en af de vigtigste ting for mig Nej, I forhold det, til hvad jeg ser Det skal det heller ikke Så, det, så er det bare svært at, at vende sig til at Okay det er den, den skal der lægges tid mm. i altså Og gerne ben, penge også Begge mest populære video Den thumbnail den har jeg lavet For jeg Nå, sagde din... Den video kommer til at klare sig så godt du får ikke lov at lave fornemmelse. Men hey, se lige de andre videoer. Der har jeg endda lavet dem selv, tror jeg, på mange af ja, dem. Er jeg har også med nummer to. <laughs> ja, ja. Kan jeg ikke bare få et billede af dig til alle fornemmelser? Jo, jeg har også med nummer fire. Come on. Ja. Ja. Så pakker du så sit andet der. Det okay. gode tider. Dengang, hvor fornemmelser de virkelig var ringe. Okay, Ej, det kan jeg faktisk Der fik ikke. man visninger. Ja. Det er derfor, jeg mener, jo flere penge <laughs> og tid, jeg har brugt på fornemmelser, jo færre visninger får jeg. Der må være et eller andet i det. Men det er den ja. samme udvikling, jeg har haft. Ja. Det er bare sådan, back in the days, ja, ja, du, du kunne lige sætte en lille reaktion en lille outline mm -hmm. der, bum, og, så kørte det. Men det kan man bare ikke længere. Men som du siger, okay, så prøver man at opgradere thumbnails. <laughs> så er det faktisk bare sådan, det gider folk overhovedet ikke. Nej, vi er vant til at se dit lort. <laughs> ja, jeg ja. med det. Kan du huske dengang, hvor jeg bare trollede med thumbnails? Dengang vi boede over for hinanden, hvor jeg bare lavede, hver gang jeg lavede en pack opening, så lavede jeg bare sådan en random kort inde på Footbin uh, Card Creator, ja. hvor jeg bare skrev sådan Johnny eller sådan noget. Og, og, det var bare, det gav I bare visninger. Ja, det, var så, det var også random times. Jeg ved ikke, hvad det var. Det her oh, boede for Asia, din YouTube-kanal var så mærkelig. Ja, men det var, det var, det var, mere, det var bedre end nu. Ja. Yes. Jeg tror, det, det var, var det fordi, der var ja. e Superliga også. Ja, det kunne du lavede sådan en squat på et tidspunkt. Du kunne ikke se noget på formenalen. Du havde lavet outline om dig selv. Men man kunne også se bunden af der, så det var også outline'et. <laughs> og, og så stod der bare nogle coins med sådan en anden virkelig mærkelig farve og fond. Og den fik bare 30.000 visninger. Og jeg kan huske, at jeg den til, da du smed den op. Og Claes han var sådan, og jeg har nu slet ikke mærke til, at den så grim ud. Jeg trykker på den med det samme. Ja, sådan, ja, ja. Er det bare mig? 30.000 visninger. Jeg lukker rundt. Åh oh, man, åh oh, man. Oh. Jamen det, man, man kan nok også hurtigt, for hurtigt komme ind i den der... YouTube, i det der YouTube-mindset, for jeg tror også for dit vedkommende, Begge, så må man også bare gøre op med sig selv. Altså, hvis du har det fint med de thumbnails, mm. så er det jo fair nok, så er det dit valg. Og Men så skal man heller ikke brokse over, hvis de ikke gør sig så godt. Nej, nej. Men det er jo også bare det der med, at jeg laver det hele selv, fordi jeg ikke har... Sidste år, der havde jeg sådan øh, en okay økonomi og jeg havde en rimelig stor opsvaring, som gjorde, at jeg kunne bruge nogle penge på nogle thumbnails. Mm. Øh, nu har jeg ikke råd til hverken at få øh, redigering eller thumbnails... Og så må jeg jo bare indrømme, at det jeg er dårligst til det formel, så det er også det, jeg vil bruge mindst tid på. Ja. Så vil jeg hellere bruge ekstra tid på at lave den mængde redigering, jeg ikke ja, kan ja. finde ud af, og sådan mm. noget der. Så det, men altså det, det, er jo ikke fordi, at det er sådan, jeg kan, men jeg kan bare ikke forskellen på, når jeg synes, jeg laver en god thumbnail, og når jeg synes, jeg laver en dårlig thumbnail. Det har ikke noget med visningerne at gøre. Nej. Det er lige så meget titlen. Ja, jeg tror bare, at jeg har lært en formel, må bare ikke være rodet. Man skal bare være så lidt på som muligt, ja. og så klar farver. Mm. Der er noget, der bare fungerer. Det er lyseblå, og det er lysegrøn. Lige, lige nu, de skifter sig tilbage i tiden, der var det rød. Der var det der, hvor kan, hjørnerne... Der var kan havde... du lige huske at skrive sådan, og det ændrer sig igen. så Du kan jo ikke se farverne man, alligevel. Hold nu op, jeg er jo ikke farveblind. Jeg er jo ikke farveblind. <laughs> jeg ved nu ikke helt. Det er nok, oh, det, er nok det sidste, jeg er. <laughs> ja, okay. Jeg elsker farver. <laughs> ja det gør du Jeg har så lidt nogen din dine sko ja, og, og thumbnails også, ja, også det. det jeg elsker mest ved at lave thumbnails Til Road to Glory Det er <laughs> at, at jeg skal ændre farven. farven På, øh, <laughs> <laughs> ja. på skriften oh, det, det skal jeg også på min slot. Det vil jeg så at sige ja. oh, okay. Nu er jeg, nu, jeg skal lige slut med den her Eller færdig med den her uh... Er du helt done nu? Har du lavet 10 episoder eller hvad? Nej 8 blev det til Men jeg flytter ja. den bare over På min uh, mere jadegå Og så fortsætter du Jeg fortsætter Men det bliver så med uh, anden thumbnail Som er lidt mere meta Nej og jo, wow. men, så, men så havde den bare ikke for, skos, for Så er den ikke? også var ved. Synet, Jeg skal sige, at der røg den faktisk. Jeg, jeg, jeg tror bare, den, lige nu, der er jo igen metaen er også bare, at du må ikke rigtig have serier. Folk Hvad gider det? ikke så serier. Nej. Så jeg, jeg, ved ikke, den kommer måske bare til at hedde Road to Glory, eller så har den ikke noget navn. Eller... Jeg tror ikke, den kommer til at have et navn. Jeg tror bare, det kommer til at stå i formiddel, sådan RTG eller et andet. Okay. Synet. Men, men er, er, det så, er det så, fordi det har du sagt til mig i lang tid. Det er nærmest to år eller sådan noget, du har sagt det der med, at man må ikke have serier. Er, er det på baggrund af det, Danny Aarons laver? Blandt andet, ja. Fordi jeg tænker jo sådan en som Borders, Nepenthes, de laver kun serier, ja, nærmest, de, og det kører jo godt for dem. Det de kører okay for dem, hvis man skal være realistisk. Altså, <laughs> Men, synes du ikke, det kører godt for Borders? Ja, væk. det ved jeg sgu heller ikke. Jeg kigger ikke på visninger. Jeg synes, det det? Også, jeg synes stadig, videoerne er gode. Ja, ja og det er det. De brander sig jo så også lidt på, altså hvis jeg, hvis jeg tænker på netop Borders, og jeg tænker på Nepenthes og sådan noget der, så tænker jeg også serier. Ja. Altså, altså det er det, det deres Det hele deres brand, Det er det de laver mm. Og så, så tror jeg også bare Hvis folk er nået til det punkt Okay hvis vi vil have En simpel serie Der sådan er hyggelig mm. Og til at følge med i Uden at det skal være Alt for wow hype og sådan noget Så, så er det der han man går ja. så, så de udfylder den niche Og så, så har man bare det Man kan jo ikke forestille sig at borders laver en video Hvor han siger 83 player picks laver mit hold og så, og så sidder han Og så skal han prøve At være underholdende Frem for læreri Det er som... jo nemlig det så han, han har jo bare st den stil, han kører, mm. og så kan folk appreciate ham for det. Jo, jeg vil altså sige, at han får faktisk langt flere visninger, jeg troede jeg. Jeg troede, han lå på måske 50-60, han ligger faktisk på 100.000. per ja, Road to Glory. Synes, ja, hvilket er ja, altså rigtig, rigt, rigtig flot. Ja. Hvor jeg også tror, at Nepenthes er, at tror sådan også, at han har faldet lidt af på den. Ja, men hans er jo også one-takes, ikke? De, de fleste af dem, hmm, eller var nej. det kun sidste år? Det kan jeg slet ikke huske tilbage i tiden Der han kørte han meget one take Det var sådan ja. 53 minutter ja, Men nu ligger han på 20 ish Men han kører så også bare Fuldt Arsenal Så han låser sig så også lidt Nå no, okay Altså sådan ja, Jeg ved ikke Altså for eksempel Jeg var også Arsenal fan jeg, Hvis det var Så ville jeg i stedet gerne se Danny Aarons Madisons Magic ja, ja. Hvor han grinder for Kulusevski, Og han har Richarlison Det gør ikke mig noget Men jeg ved ikke Om nogen er sådan Jeg kan ikke lade Arsenal Så jeg gider ikke se den mm. Men det hjælper os nok Også bare at bruge os Som Ja, han har en Road Club. Hvad så? No, som hedder Madison's Magic. Ja. Som bare er opbygget omkring Madison. Ja. Okay. Crazy. <laughs> okay. <laughs> Og jeg skal nu... Altså, han får visninger. Men det, igen, ja. han gør det så heller bare heller ikke på main channel, så... Så det er, ikke, det er ikke den bedste vej at gå, men det er... Altså, de er snakke vej at gå. han får nok cirka 200.000. Det er altid sjovt at snakke om, fordi det er jo forskelligt fra alle. Altså, alle er jo ikke lige underholdende. Alle, alle er jo ikke lige kloge hvis man kan sige det på den måde og så gør man det jo bare på forskellige måder mm. ja synes, det, der, er, der hvis man keder sig kan man altid gå på YouTube der er noget for alt ja ja, det ja er, det der er det skulle der pludsel. gerne være man ja. ja, folk kan også bare gøre det de har lyst til ja altså det er jo umuligt at skulle hype sig op hvis du sige at du skulle lave øh, lave den draft hvor lino pincher mest <laughs> altså, har du ikke lavet den Ja. Ja, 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 ja Hvor du bare skulle Altså sådan noget Jeg tror det Du bare tænkte Hvad fanden laver jeg ja. I mit liv ja. Jeg var ja. hellere sidde og spille uh, Skotball på stream Og en lidt highlights op for det er det ja. man er mest til Jamen jeg har overvejet At lave sådan nogle ting der Jeg har også prøvet lidt på det sidste år Og det ja. gav jeg egentlig okay visninger Men jeg gider ikke Ligesom Danny Aarons At lave det hver dag Altså Nej. lave en ny øh, Åbner den her pakke Og laver et hold ud fra det mm. øh, Spiller med fuld Et eller andet hold mm. det, det bliver bare for meget optaget Jeg kan godt lide Sådan grinden Og processen i det. Ja, så det er derfor jeg vil gerne streame lige så meget som jeg laver youtube ja. Det han jo også gør, det er at han han gør jo faktisk det du siger. Mm. Med en Road to glory ved siden af. Ja. Altså det er en daily Road to Glory. Ja. Og det, ja, det kræver jeg... editors. Ja, ja han det, har det, jo det, også en kæmpe team. seks fuldtidseditors eller sådan noget. Har han har seks fuldtidseditors ja, det er helt synes Og Så har han jo også der er jo også kinder, men, altså folk, der sådan laver SBC for ham. Og hvordan, hvordan blev han shit. så stor lige pludselig? Daniels, var det ikke meget lige pludselig? Jeg synes, jo, jeg, det corona er jo at skyde på. Ja. det er skyet på. Jo, jo, jo. Jeg kan huske, at han åbnede rewards under corona, og der streamede han på Facebook, og der var ikke ret mange, der så med. Han var alligevel på Facebook? vej op. Tror I, folk har fået bank for det der Facebook? Ja, det har de. Hvorfor, spørger, ikke, hvorfor spørger Facebook ikke sådan en til mig så? <laughs> jeg tror ikke, din er en ting på streaming længere. Nej, nej, det, nej, det, jeg det for tror for jeg heller ikke. Alle for dem, der har været på Facebook, de er jo væk igen. Men de kunne godt have spurgt mig dengang. Jeg vil glædeligt have streamet fra min fanside på Facebook. Hvad yeah. <laughs> jeg sagtens. Det er sjovt, for det kom faktisk nogle gange frem i anbefalen, når folk sad og streamede over. Så sådan, der var ham der, Rossi, der også lavede FIFA tilbage i FIFA 14 og sådan noget. ja. Oh, yeah. Han sad bare og spillede GTA. Nå. Med sådan foran, det ved jeg ikke. Han havde 1000 seere eller sådan noget. Okay, what? På Facebook? Ja. Sygt Men ser at tallene var ret højt, men det var, jeg tror ikke, det var rigtig sådan fans. Det var bare folk, der bare havde set den, så trykkede på den. Bare folk, der var <laughs> <Ja. bare> Så <sådan. laughs> bare og tjekker statusopdateringer. Nå, GTA. Ja. Mm. <laughs> du har aldrig lovet at skifte kick, eller hvad? Nej. Om banken. Jeg, jeg, vil, jeg vil have det for svært ved at skulle starte på ny. Ja, men vil det, vil det, være for ny, tror du? Tror du ikke, at du har bygget så lavet en serbase op, at du faktisk kunne få alle med? Nå, men nu snakker jeg mere sådan, øh, nu har jeg lige rundet 45.000 like. jeg vil gerne op på 50.000. det. Du gøre. det, det får jeg jo ikke ved at rykke over på kick. Øhm, altså, ah, skal lidt bot Så det, jamen, jeg ved godt, at Twitch, de skamer en og Fuldstændig. Sådan, Men jeg tror ikke, nu ved jeg ikke, hvordan Matt ser til at Jeg føler en, når jeg har været over at kigge, så ser det okay ud. Jeg ved det ikke. Øhm, jeg tror ikke, jeg vil kunne gøre det samme. Jeg, vil ikke kunne, jeg er ikke stor nok til at kunne få folk til at skifte fra Twitch til Kik, bare for at se mig. Nej. Men jeg Men tror, tror jeg mere, at Matt han har nogle lidt mere hardcore fanboys. Ikke? Det, det kan være det. Åh, oh, han har fanboys. Han har, Dem han. <laughs> Twitter, Twitter fanboys. det er det. også fordi, jeg bruger meget Twitch til egentlig bare at rundt. Altså, så sidder jeg på din stream, og så sidder jeg på Fredbergs stream, fordi jeg bare sidder på Twitch og yeah, yeah. kigger rundt, og så yeah. kan være, der dingo, og så kan det være, der er Castro, og så slukker jeg med det samme igen. Fordi det kan jeg ikke holde ud. Det går nok imponerende. Ja. Nå. Det er så ulideligt, altså i forhold ja. til, hvordan man kan opføre sig som et menneske, som om at det bare er otte år, der sidder i chatten. Men, det der, Men der er... er, jo altså også voksne, der sidder i chatten. Er det så slemt? Jeg ja, forstår heller ja, ikke, at man kan se det. Ja, ja, Men han har ikke, ikke altid ud. været så slemt Det, var, Ej, slet altså. ikke. det, det er jo blevet værre med tiden. Ja. Så det er det, jeg synes er ærgerligt, for jeg kunne godt lide at se Castro engang. gang. Mm. Men nu er det, nu det, som du siger, det, det er totalt... Altså, jeg, forstår slet ikke ud af at se det. Jeg det tror ikke, det handler om, at han prøver at følge metan. Fordi det der råbe... Stream ja. YouTube, det er jo det. Det er skal folk råber så det hele tiden. Det, det er sindssygt. Noget andet, det var så, jeg, ved, her i weekenden var jeg egentlig også bare på lidt rundt. Der var i, hverken dig eller Fredberg var live. Det var min go-to. What? Ja, skidt. Hvad har vi lavet? Jeg ved det ikke. Æh, Fredberg streamer ikke så meget mere. Nej, det er rigtigt. Men når han gør, så streamer han satan meget så lang tid. Ja, ja, så er lige sådan 8 <laughs> timer. Ja. <laughs> Men så, så tænker jeg, okay, så ser jeg lidt, uh, lidt Jens. Uh, jeg vil I gerne lige se, hvad han egentlig kan. Jeg ser ham, der er oh. kun på TikTok. Og God damn. Lige se, hvad, hvad, kan han egentlig på Twitch? 10 minutter, 2 minutter reklame. Hvad? 10 minutter senere, 2 minutter reklame. Okay. 10 minutter senere, to jeg slukkede efter jeg okay, jeg nåede kun at se to af dem. Altså efter 20 minutter, så slukkede ja. jeg. Så gik jeg ind til Dan Aarons. Hvad gik der 20 minutter, 2 minutter reklame. Hvad? 20 minutter, 2 minutter. jeg tror jeg har et minut i timen, og det er bare standard, men man skal også bare være så stor, for at man kan tillade sig det. Altså for at få folk til at shoppe. Ja, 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 jeg har fjernet ja. reklamer fuldstændig jo fra Twitch. Ja. Fordi jeg var inde på en måned, synes, at shoppe, at på, måned, på en måned, hvor jeg havde streamet. Jeg tror, det var 85 timer. Mm. Og havde haft re en reklame til en halv minut hver 45. minut, tror ja. jeg. Så jeg tjent 6 kroner. <laughs> og, og så var jeg bare sådan, der, så vil jeg fandme hellere at slå ja, det fra. Ja, ja. Fuck off. Ja, men det, der har også været sådan perioder, hvor sådan folk Ej, siger, at de har fået synd. en reklame. Lige inden åbnede en pakke, ja. og jeg tjekkede min månedlige indtjening. Det er sådan var 250 kroner. Ja. Wo wo altså, de skal fandme chain godt på det så Og det er altså på 12-1400 ser At det kun er 250 kroner om måneden Det er uh... sindssygt det, er at... det, var det var før de nye Det var sommer sommerting De er få gange jeg streamet der det, det var et månedsløn på 250 kroner På reklamer De må virkelig have mange penge Twitch fordi de får godt nok Nogle procent tager alle så pengene Den ligger du på hvad? 9 kroner? 8 oh, jeg, jeg er på 11 Ud af hvad? Du tjener boksen jo Og det er før skat Ja, ja, det er først <laughs> skat jo. Saden, man. det. Og det var bare at ja. Folk, de giver 30 kroner, så får jeg 11 af dem, betaler lige skat af dem. Mm. G -g. Og det er også derfor, jeg prøver at nævne det så tit som muligt, fordi jeg ved ikke, hvis folk tror, at de støtter en med 30 kroner, det skal de altså ikke tro. Jeg forstår godt, at man gerne vil soppe og sådan noget, men jeg mm. synes bare, at de har, de har, ret til at vide det. Ja, at, ja, ja. At, øh, Prøv at høre, I skal altså ikke soppe, hvis det er, fordi I tror, at jeg får alle pengene. Øh, det gør jeg ikke. Jeg <laughs> får 5 kroner ja, efter skat. Præcis. Ja, præcis. Det er så vanvittigt, <laughs> mand. Men det er lidt trist. Det, folk er stadig søde til at soppe og sådan noget der, men det skulle bare men de, de sover jo med det forkerte uh, purpose, det forkerte formål. Ikke? De vil jo gerne støtte en som streamer. Ja. Mm. Det gør de jo også en lille smule. Det en lille smule, smule ja. <laughs> Men det er ikke meget. Nej, de er sgu... Er de er Twitch. Ja. Så der er ikke andet 95 5, det, kommer det til at blive holdt sig kørende? Det tror jeg. Lige, uh -huh. det, er lige nu, det er det, de er brandet på. Så hvis de skifter, så vil det ikke... Det vil ikke give mening. Plus, de har jo penge, fordi de kommer fra gambling af. Ja. Ja. Jeg så også lige de designet Nick Murks. Og nu skal han lave gambling streams Det er jeg Det står i kontrakten Det er sådan en Fortnite streamer Nej Nick Han er blevet signet for kirk Og nu skal han sidde og lave gambling streams Og han har også bare sagt Det er en del af aftalen Og så folk sådan Altså det er ærgerligt Men han er også bare sådan Clear omkring Jeg er set for life Altså hans børn Hans familie Set Var han ikke så nærmest Den største streamer på Twitch Han var top 10 i hvert fald Ved jeg folk I forhold til Jo Han undrer mig altid tilbage i tiden fordi han sad så foroverlændet, så du kan ikke se ham. <laughs> ja, ja. <laughs> Hans kæmpe, det var, var bare hans... Ja, det var bare Ja, præcis. Han virkede bare så sej. Ja, men money talks. Ja, og man forstår det godt jo. er overhåndt. Ja. Altså, jeg havde ikke gjort det med gambling, men øh, nærmest alle andre ting. Æh, skulle jeg stå øh, nøgen ude på gaden for at være set for life? Ja, ja. Præcis. 8 timer om dagen. Hvad så, når du <laughs> føler, at du er done, er du sådan, og så kommer er den sidste mulighed? Nej, ikke e gambling. Heller ikke det? Nej jeg, øh, jeg, har oplevet øh, for mange, der har haft problemer med gambling og været ude i noget rigtig lort til, at det kan jeg ikke, det ja, kan jeg mm. ikke gøre. Det giver mening. Jeg respekter du... det også. Det der, jeg elsker at se Krøs Story dagligt. <laughs> <laughs> det var bare, min Snapchat. Jeg har lige vundet 200.000. Okay. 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 Er altså, altså, jeg får, en gang, Han altså, får ikke engang penge for det. Jeg, jeg får virkelig mindre værtskompleks, og jeg ser alle de stories der, og alle de penge, folk vinder på, <laughs> på gambling lige for tiden. <laughs> jeg sidder crazy. bare der. Shit. Yeah. Shit. Men, det var en god time. Yeah. Det må man jo bare leve med. Jeg vandt yeah. faktisk på en nat jeg smed en 20 og vandt 100 kroner. Wow. Cool. Okay. Ja, ja. Jeg smed under på alle øh, 11 kampe. Og så, sådan så valgte jeg en af spillerne, og så bare under. Nå. I det høje, selvfølgelig. Yeah. Altså nok tjene lidt mere, når du Jeg skulle til med. at sige, hvordan får du kun oh. noget 5 på det så? <laughs> det syge er, at det en af dem, det var Steph Curry, 142,5, laver 42. <laughs> oh, shit. <laughs> det gav til 1,16. 16. Hvad tænker du på? Det var bare lidt hygge. Det var bare lidt hygge. Det var bare lidt hygge. Det var en 20'er, det må man så, gerne, gerne. Så du, der var trade i nat? Ja, det var da også på tide. Ja. Yeah. Det var spørgsmålet om tid. Du James. ved, James Harden, your yes, guy, han skal være sammen med en anden legende. Ja. Yeah. Your guy. Og det er jo selvfølgelig, uh, Jeg jeg den her? Uh, Russell Westbrook. Come on. Come on. Skal Cook. Så vi har James Harden, Russell Westbrook, Kawhi og Paul George på Plus, de fik PJ Tucker med. Hvad sker der for det? Gjorde de? Ja. Yeah. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Var det ikke PJ Tucker? Jo, det var sgu da. Okay, no, okay, random. Okay. Okay. Ham kan jeg godt lide. Ja, så jeg var bare så altså sådan... nede i hjørnet, slår en lille træer. Jeg var bare sådan os nu. Faktisk hvis de er gode selvfølgelig, det er jo ikke sikkert, men så er de faktisk virkelig gode jo. Nå, det skal vi ikke snakke om. Jo, det synes no, jeg. Ah, det kan ja. Det, ikke. det ikke du, okay? Hvorfor kunne du ikke brække næsen sted for? Så kunne Matt have været her? What the fuck? Jeg vil lige se en lille teaser. Følger Matt med i NBA nu. Han er begyndt på. Det. okay, yeah. lille teaser for næste, yeah. næste yeah. uge. Ja. Matt skrev til mig, fordi han vil gerne han vil have mit uh, lige pass, så han kan se basket for uh den -huh. Fucking mm. Har du fået det? Nej, men jeg havde det i forvejen. Jeg, jeg har to. Øh, jeg har ikke fået, nej, jeg har ikke fået et andet. Det der fra 2K. Altså, hvis, øh, hvis har du jeg ikke får... Fået fået nej, nej okay. eller det tror jeg ikke. Jeg ved, ja. hvor får man det hen? Jeg ved det faktisk ikke. Nå. Nå. det er også lige meget. Men Matt skrev til mig en lille teaser. Han skrev, jeg tror, jeg har fundet mit hold. Oj. Han har fundet et hold at holde ja. med. han har fundet sit hold. Og hvornår siger du, at han skrev det? Det skrev han til mig i nat. Sygt. Så det er et, hold, der har gjort det godt i nat. Nej, nej, altså, han skrev det før, at altså, han sendte mig en odds og så sendte han så oh, fuck. øhm, fuck. og, jeg ja, ja, tjekkede bare kupongen der i morges. Jeg tror ikke, han ramte den eneste. Nej. <laughs> det var sådan Janis under på boingen. Og... Oh my god. Åh oh, nej. <laughs> men uh, jeg, ved, altså, jeg ved godt, hvad holdet er. Nå? Men jeg, jeg siger det ikke på podcasten. Jeg vil gerne have, at han skal... Gen. Nej, så mig, ved, der trækker 19 Jeg ved det heller ikke Nej, men du får det ved ned. Ja, det kunne det kan jeg jo også gerne få det at vide ja. det. True, true. Ja. Okay, hvis du skal gætte nu hvem, hvem tror du, han har valgt? Det er ikke Philadelphia i hvert fald, fordi Ej, det er det, den er det med. Ja, nej. Han, efter at han har fundet ud af massen, holder med Philadelphia. No chance. Ej, vi skulle bare have sagt, Embiid han er Arsenal for en. Åh, oh, så vælger jeg Philly. Mm, hvem fanden skulle Matt holde med? Jeg siger Phoenix. Phoenix ja, det, så, kunne, okay. det, kunne, også godt være. Men han okay. kunne også godt bare Man tage booker. Philadelphia's ja. rivaler. Og det ved jeg ikke, hvem er. Men det kunne ikke være sådan noget New York Knicks. Jeg er rimelig sikker på, at New York og Philadelphia, det er sådan uh, lige ude for... De ligger lidt ved en anden stater ja. stadion, ja. Okay. Men, men, der er også så mange New York der holder med Knicks jo. Nej, det er kun de der celebrities, der møder op og støtter ja, dem. Fordi er, jeg siger, at jeg skulle bare Golden State Warriors. Golden State Warriors? Yeah. Wow, det er fandme Nej, det, basic okay, jeg kan sige, pick. det er ikke dem, fordi han, han vil ikke vælge dem, jeg vælger. Nå, du holder med Golden ja, State. Jeg holder, jo, ja, det er bare dem, hvor jeg ønsker, de vinder, når jeg selv spiller. Jamen, det gør jeg også. Øhm, så der er jeg på samme... Åh, oh, måde. jeg troede du bare, at du var, ja, hvor LeBron er eller sådan noget. Nej, LeBron? Overhovedet ikke. Oh, okay. Jeg er der, hvor Curry er. Men det er jo så Golden State. Same. <laughs> Ja. Jeg kunne, men det er sådan Jeg har holdt med mange spillere I løbet af tiden som så, som så jo mere De er gået ned i niveau Så ja. jeg holder stadig med dem Men jeg følger ikke holdet Fordi så længe de er dårlige Så holder holdet også dårligt Sådan som Westbrook øh, John Wall Ved jeg ikke om du er noget at opleve ja. Men åh han var god Og så Luka Doncic nu Luka Doncic ja Men ellers så ham jeg har fulgt hele vejen Og som bare har været samme sted Det er jo Curry Så det er egentlig dem jeg sådan Holder med Om okay. det er dem jeg holder med Når Curry stopper Det ved jeg ikke Nok ikke Nej det bliver nok der hvor Luka er Nå. Yeah. Okay, jeg gætter på Dallas. Du siger Dallas Mavericks? Ja, tak. Matt hopper med på Luca-vognen. Ja. Jeg holder på Phoenix. Phoenix Suns, okay. Spændende. Holder du med Phoenix? Nej, nej, nej. Han holder med Westbrook. Ja, præcis, bro. Han er altså også The Man. Hvor er det, han spiller? Clippers. Nå, det var det, I sagde. Ja. Clippers til dig. Men har du så holdt med ham fra dengang, han var god? Du Okay, basically for rigtig mange år siden, så hørte jeg en Lil Dicky-sang Nå. Som hed Russell Westbrook on a farm mm. Og så var jeg bare sådan nu har jeg fundet min basketballspiller. Okay. Det var nok den gang Han var god gætter på Hoi, ja, Han har været det var, virkelig god Det var tilbage i 16 tror jeg kan Han har været god der Ja Og rigtig god i mange år Ja fair Det Nå. Jeg, jeg tænker jeg nok Jeg tænker nok Ja det, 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 det er sikker, Så har jeg min spiller Og ja. <laughs> jeg har aldrig <laughs> set ham spille før <laughs> Men uh, <laughs> Det var selv et highlights På en ud med ham There we go Jeg fik et spørgsmål i chatten Sådan den anden dag Hvornår uploader I igen Give up Ja det er okay. Det, det, det jeg, det kan jeg, jeg ikke køre. overtage så? Jamen kører. Den altså så ikke op. kun mig, men jeg Det er Du... Hvad? Ja, Hvor Hvorfor tror du, vi stoppede? Åh, oh, så gider jeg ikke. Du var meget, ja, du, den var du meget på dengang, vi startede. Så var du sådan, du skulle spørge skulle, dig skulle ja, også, mand. Ja. Jeg tænkte, gyld mulighed for at tjene penge. Men ja, det, var det, det, det var det, så var det, ikke. Nej, det var det så ikke. vi tjener... okay. Ja, en periode, ja, og så stoppede det. Så, var der et cool tegn over det hele. det, var bare, hvis jeg kunne se sådan daily, at man fik 10.000 visninger, og bare kunne sige, det har jeg været en del af. Det kunne være sjovt. Ja, ja. I get that. Vi må, vi må lave noget daily sammen, bag. Bare daily... Uh, daily, daily NBA predictions. Daily TikTok collab. <laughs> Jamen, apropos NBA, du havde jo den der tip in whatever i sidste uge. Min med hvad? NBA. Min tip in? Et eller en tip in femmer eller et eller andet. Du, man, skulle, man skulle komme med nogle Nej, jeg spurgte bare spørgsmål. Nå, var det ikke Okay. okay. Ja, har også det tænkt jeg tænkt bare, Jamen, det havde jeg også tænkt mig Okay, gøre. godt. Jeg tænkte begge. Okay. Ja. Det var basically... Okay, hmm. hvem tror du vinder i hver conference og samlet vinder? Det spurgte du mig om på ja, streamen. Jamen, ikke alle, der har set din stream, var de 5 sekunder yeah. var? <laughs> Nå, skuffende. Yeah. Jamen, Nuggets vinder den ene konkurrence, øh, eller konference West, og øh, så tror jeg, jeg har jo sagt, jeg tror, Celtics vinder i Øst. Ja. Yeah. Og så vinder Celtics det hele. Celtics, okay. Det er deres tid nu. Det er det okay. sgu. Yeah. Pozingis har også fået en god jeg start. Håber jeg håber det faktisk ikke. virkelig ikke. Oh, okay. det, det er sådan, jeg vil hellere se sådan, jeg vil gerne se box mod Celtics i den ene, mm -hmm. men så vil jeg hellere se sådan Golden State mod Lakers i den anden. Okay. Så lige LeBron mod Curry for sidste gang. Og så, det er klart, så nok, at de må jo lige trække nitten lidt enkelt men... Det er klart, det er nok. De, de, ser bare sådan, det er bare sådan en velsmurt maskine, sådan lidt ala City, synes jeg, i fodbold. Ja. At, at det er bare sådan, giv bolden til Joki, så giver han den til en anden, så scorer de. Ja, han er nu... Oh, hvad nummer? Han fik et triple double i nat, så ja. han udlignede eller overgik LeBron, eller jeg kan ikke kunne eller sådan noget. Sikkert. Det, no. Han, er, vanvittig. Og så det sidste spørgsmål, det var... Og okay, jeg kan godt give dig to. Det ene er selvfølgelig, hvem der bliver MVP. Ja. Hvem er det? Kan du huske, hvad jeg sagde på streamen? Afhøjet ikke. Der sagde jeg, at det <laughs> kunne være fedt, hvis det blev Lillard. Men han havde lige... Ej, det var var ikke det 4 helligt. point eller 8 Ej, point han i fik går? 6 point. Nej, ikke i nat. Nej, i går nat. Jeg, jeg, jeg får, ja. Øh, og allerede nu, der kan jeg jo se, at han kommer ikke til at være i nærheden af Jarnes. Jarnes er for god. Mm -hmm. Så det bliver jokigt. Det må jeg jo tro. Du gør mig med. Okay, ja, tørt det er, Jeg kan lide det. Ja, det. er jo tørt. Men okay. jeg håber, Luca. Ja. Han har startet ud med, er han starter ud med tre triple doubles. Og ja, tre sejre. I hvert fald to. Ja. Og tre sejre. Og tre sejre. Og det kræver jo, for at blive MVP, så kræver det jo, at man som minimum har lyst til at sige, at top 5 hold. Så hvis, selv. Ja, de Dallas, de kommer i top 5, så skal han være MVP. Men det gør de heller ikke. Ah, nu må Okay. Nå, den sidste, der kan faktisk godt være, at du svarer, Luca, ud fra hans start. Nu har du så også haft en fordel af, at der er gået tre fire kampe. Hvilken spiller der har flest point per kamp. Altså topscoren, eller point per kamp? Jeg tror, jeg tror faktisk, det er det samme. Jeg mener, måler det nærmest på samme måde. Nej, top topscoren, fordi at hvis, top hvis, er, hvis Bradley Beal han har 35 point per kamp, men han kun spiller 50 kampe, så vinder han ikke topscoren til det. Nej, det er rigtigt. Nå, men det her det er point, per, point kamp. per kamp. Flest point per kamp? Det kunne godt være Luca men det kunne også være en hel masse andre. Det kunne være en hel masse andre. Skal jeg give dig navnet, eller hvad? På hvem det er? Nej, men på hvem det kommer til at blive nok, ifølge den her liste. Nå, no. øh, ja. Embiid, Shea, Luca, Giannis, Shea. Tatum, Lillard, Curry, Donovan Mitchell. Og så er de det også Jordan Poole ind. Jeg siger Shea. Ja, det er se, hvor dårlig en start Jordan Poole har fået? Ja. Jeg tror, han er, hvad er han på i gennemsnit efter de tre kampe her? 13 point? Eller sådan noget? Han fik 11 af. tror jeg, hvis det var, vi gør det. Efter, ja, han virkelig han ring. ringe. Virkelig ring. Virkelig ringe. Og det sidste preseason kamp, der mener han, skød 41. <laughs> så det er lidt gik. Så stoppede han der. Ja. Okay, men Shea, det gik jeg faktisk også selv med. Jeg synes, Shea, han er fed. Også bare, når man tænker på, hvor stjernespækket et uh, hold Clippers har nu, ikke, de, de smed ham jo bare væk, fordi han ikke var god nok. Mm. De traded ham væk, han var rookie i Clippers, og så blev han bare verdens bedste. Så gik det stærkt. Cross, ja. du gik jo selvfølgelig med... Russell Rus, Westbrook. Præcis, til, ja, til alle titlerne. <laughs> til alle titlerne. Det er he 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 <laughs> rookie bro. of the year. <laughs> <Yeah. laughs> Defensive player of the year. Han <laughs> tager det hele. Det kan, det kan jeg sgu lige, Krause. Jeg ja, ja. du ja. står ved din ja. mand. Jeg er lojal over for uh, my man, Russell. Ja. Ja. Og så lige allersidste. Er du på Wimby Hype, eller øh, skal man basse ned? Nej, jeg, jeg er med. Du er med på morgenen, men i forhold til, at folk siger, at han er den mest populære spiller, der nogensinde er kommet ind, det er jo bare fordi årene går, og sociale medier bliver større. Og var øh, Nej, nej, de siger jo, at, at han er den mest hypede spiller selv. Simon Williamson uh. var mere hypet end LeBron, men igen, det er på grund af sociale medier. Nu kan du følge med i hele deres high school rejse college, hvis de har spillet der og sådan noget. Øh, så hypen er stor, men han er jo også... Du har jo aldrig set en spiller som ham. Nej, så derfor jeg er et menneske så, som ham. Så derfor er jeg med på hypen, men ja, det er ikke ja. fordi, jeg tror, han bliver. Det, det er jo skal man jo passe på med at sige. Jeg tror ikke, han bliver MVP på noget tidspunkt. Han bliver ikke den bedste spiller i ligaen. Nej, okay. Han bliver bare sådan en freak. Ja. Et, et nyt freak, som der kommer hele tiden. Men er han er ikke 2,28 meter. Jo. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Hvad har vi snakket om? Ja. Altså de arme der... Bro, det er sindssygt. <laughs> Nå. Væk ellers fra lidt basket. Nu tænker jeg nu noget med en ekspert med. Så Selvfølgelig. Den til ja, det er ja. ikke med i hvert fald. Så jeg vil gerne lige høre lidt take der. Så skal vi nok basse lidt ned med det, bare roligt. Så du, at... Øhm, nå, lige sidste runde. <laughs> <So, laughs> så, så, du, Johnny Gade var med øh, på TV2, så yeah. at han live kommenterede. Ja, det er altså noget tid siden, ikke også? Jo, det en ting, hvor man kunne nå til ham gennem YouTube. Sygt nej. Hvis yeah. ja. hvis man var du Johnny. sige, at han har så ikke kun gennem YouTube. Nej, det er rigtigt. Men hans barske er vel ikke kun igennem YouTube. Ja, ja er jo, ja. jeg tror ikke, han har haft noget andet. Nå, det var heller ikke det, vi skulle snakke om, men fedt for Johnny. <laughs> Lidt, kom til frem igen. Hvad skal jeg? Fedt for ham. Bare lidt, lidt smule jælosi, eller hvad? Nå, oh, ja, ja, meget. Ja. Men, men også stadig fedt for ham, øh, ja, ja. sådan oprigtigt. Ja. Det er mening. Ej, jeg vil sige, jeg gad også godt øh, sådan... Ja, når det har de der events ude i Odense. Mm. Det kunne fedt at opleve det live. Ja. Men øh, om det sker, det ved jeg ikke. Det gør, er ikke kun noget, de gør til All Star. Mm, de gør det sådan lidt i løbet af året, sådan lige på nogle forskellige tidspunkter. Men det er jo ikke alle events, der er lige store. Jeg tror, at når de ser finalerne... ja eller en kamp syv i en semifinal eller sådan noget, så så holder de noget. Det tror jeg, det er fedt. Ja, okay. Hvis man kan holde sig vågen. Hvis man kan det, selvfølgelig. Ja. Det er svært, når man har lidt lille peps, der skal op klokken 6 eller sådan noget. Ja. <laughs> Nå, no. men øh, jeg tænker, at vi er egentlig så langt inden, så vi burde næsten hurtigt komme igennem, hvad man har lavet i løbet af ugen. Yeah. Ja. Ja, det er det, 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 du sagde, at jeg ikke skulle forberede noget. Jeg tænkte, det godt, det, kan du kunne du er, godt, det kun onsdag. Så. Det. Okay, siden. <laughs> <laughs> ja. det er også svært. Du var ikke lige med i sidste podcast. Nej. Nej. Men øh, vi kan starte Jeg vil gerne, gerne høre om din land, der jeg. Prøvede ikke sige. Nej. Men det var fedt. Det var nice. Det var lækkert. Det jeg mega mange af siden, jeg sidste har været der. Og det, det, er altså bare stadig fedt. I don't know. Jeg, jeg, jeg forstår godt det der med, at man siger, det er sådan lidt mere for børnefamilier. Bevares færre nok. Ja, det er ikke det. Altså, Men... hvad, hvad, hvad er ellers derude? Åh, oh, det, det, var jo primært. Altså, du ser jo, alle dem, der er der, det er jo, det er jo ja, øh, farmor, børn, okay. der, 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 kommer, altså. Jeg okay. går heller ikke ud for, at der er nogen, der lige tager en polterap med Lelandia eller sådan noget. Nej, nok ikke rigtigt. Og det er jo ikke lige sådan, du ser sådan tre lads on holiday. Altså, det er sådan... <laughs> Det var, jeg fandt ud af, at... Så er øh, det var i hvert fald nogle creeps, <laughs> score tur. skal sgu mere ja, for satan. Ud at investere. Ja, der var også mange... Øh, der var også mange... Øh, hvad fanden hedder det? Altså, øh, tyskere har efterårsferie. Eller havde... Jeg ved ikke, om de den, den her uge nu, eller de havde det sidste uge. Oh. Men derfor var der rigtig mange tyskere. Så basic, jeg følte, at jeg så flere tyske familier, end danskere. Du familier, kan forstå derude. dem lige pludselig, så... Det var fucking fedt, jo. Sådan jeg, jeg var lige, var lige join Er du blevet tysker, eller hvad? Nej, nej, nej. Jeg læser tysk, jo. No, nej no, no. Så. Ikke, ja. at, ikke at jeg kunne en flydende samtale med dem, men det var sjovt det der med, at ja, man kan forstå lidt mere, hvad der bliver sagt. Øhm, men, jeg vil sige, på trods af alt det, med at det er sådan mere børnevenligt orienteret og sådan noget der, så er der stadig bare noget fucking fedt over vandland. jeg, er, yes. jeg har altid været en vandlandstype. Jeg elsker det. Enig. Jeg elsker at prøve ja. Rusche, altså og alt muligt sjov. Så har de jo bølgebassin og Uh, ja, bassin med, uh, med strøm i osv., det, det kan bare lande Jeg synes bare stadig, det er fedt. Der er du så strøm, der tænker, får man et sted? <laughs> Nå, man, <laughs> no, der er sådan bølger. Yeah, ja, Altså, altså, der er sådan, ja, der, der, der er sådan, uh, det, det kører ja, okay. rundt i. Ja ja, mere for, mening. Så, ja, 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 ja. så det, så det, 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 synes jeg bare var fucking fedt. Det er altså, det er bare det, bare, bare, uh, bare, bare kunne uh, slappe af. Jo, 100 procent. Altså. Bare, bare af, også fordi jeg havde lige givet den det sidste skub, inden der om torsdagen, hvor vi optog, for eksempel. Det var en um, team samlet. Nå, oh, ja, yeah, yeah, men det med det der med, at så vidste jeg, okay, så havde jeg videoer til, klar til weekenden. For jeg optog også bagefter, altså mm. videoer selv. Okay. Så det var fedt nok det der med, lige, lige for en gang skulle prøve det der, lige forberede et par videoer er ikke ud lige den lige, i, i fremtiden. Vi er ikke lige på <laughs> det niveau, det Nej. bevares, men, øh, men det, det var meget fint, og så kunne man bare koble af og sige, at altså, øh, vi, vi chiller. Mm. Øhm, og så havde jeg jo så, oh, det var fucking højt, altså lørdag, Chelsea spiller 13.30, okay, fint nok. Jeg tænker, det mod Brentford, det skal være en sejr. Så jeg tænkte, det vil jeg, det vil jeg gerne lige se. Nu, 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 nu spiller vi faktisk noget, noget, interessant fodbold. Mudrik, han er begyndt at cook og så videre. Okay, det bliver spændende. Ja. Så øh, vi var i vandland for kl. 10 om morgenen, tror jeg. Og der klokken, eller var det 11? Noget i stil. Der klokken så er jeg omkring de der 13.30, siger, nu skal jeg op. Jeg vil gerne op og se fodbold. <lødvendig> <lødvendig> så ja. Yeah. Jeg har hæftet mig selvfølgelig i vandlanden, hvor jeg har det pissefedt for at gå op og sidde <lødvendig> og se mit <Ja. lødvendig> hold spille en fucking elendig kamp, og tabe 2-0 på hjemmebane til Brentford. Så øh, jeg havde det pisselendigt bagefter. Det var sådan, for en gang jeg skulle jeg være læse var turde... læser mig i poolen i håben, bare drukne. Ja, altså. yeah, det var sgu lige før. Jeg sad virkelig bare der og tænkte, den ene gang, jeg rent faktisk sidder og siger, okay, nu vil jeg gerne se mit hold. <laughs> så er vi bare så... Yeah. Altså, elendig. Jeg måtte mod for det hold, men det kan vi komme ind på senere. Så det var, det var, det var lidt nederen. Det fortrød jeg. Der fortrød jeg sgu alle mine livsvalg lige der. Men der er én ting, jeg også lige vil komme ind på fra den tur. Jeg tror aldrig, jeg har haft en mere behagelig fanoplevelse, end, end på det tidspunkt der. Fordi vi har været inde på podcasten før nogle gange, så kommer der de der gutter op, og man er sådan lidt, at, oh, er, altså, at de, det, man føler, at de gør det bare for fuck man. Mm. Men der kommer legit en op, og med det samme bare sådan, ej, undskyld, Klaus, jeg vil slet ikke forstyrre noget som helst. Bare Men så bedre og sådan noget. Ah, nej, vi okay. stod. Ej, okay. <laughs> <laughs> okay, det skulle ikke der nu. Og det, det var er jo en, var er en drenge hvad så Kraus? Det er en i endnu, ikke Kraus? What's up, man? Ej, dog ikke, det var, det var, det var udenfor, det var bare ude i, i det der center, de har. Æm, men det var bare, der, han, han kom op, og med det samme, du, du kan også bare mærke på folk, når, når de faktisk er... Når de synes, det er fedt at møde dig. Ja, yeah. yeah, mm. præcis. For han kommer bare op med det samme sådan, bro, jeg elsker podcasten, lytter med hele tiden. Altså, nogle gange ser jeg også, de hiver mobilen frem, og man kan bare se, de har lyttet mm. til mm. alle. Mm. Ja, det er fedt, når folk gør det. Ja. Yeah. Og det flexer så, deres så Spotify man, og det yes. okay, relax. Du var nice. virkelig hørt det hele så ham og han kommer også bare op, øh, bare gerne kæmme shout out. kæmpe shoutout. Så så det var fucking cool, for han, han, han kommer op, og man skulle bare sige, det var fedt, og mm. ville virkelig bare rigtig gerne hilse, og sige, at han virkelig appreciated, det jeg og vi lavede. Mm. Øhm, og så, så var der faktisk ikke mere ved det, lige i, i den omgang, men så senere om aftenen, så møder vi ham igen i centret, og så kommer han så op, og spørger om han må få et billede os. Og det var simpelthen fordi, på det tidspunkt, der mødte han os altså inde på sådan en, lille restaurant -aktiv, hvor man lige kunne få noget at spise. Og der kunne han godt se, at vi skulle til at bestille noget. Så han kom op bagefter der var aftenen og siger, ah, oh, jeg vil ikke forstyrre, fordi jeg kunne se, at skulle til at spise og sådan noget der. Ja. Og sådan, øh, nu, nu, nu har jeg lige her, er det muligt, at jeg kunne tage et billede? Og jeg var sammen med Helena, og han kommer bare sådan hen og spørger, oh, oh, hej Helena, kan du tage et billede og sådan noget? Så han kender os navn. Så man ved sådan lidt, okay, wow, du faktisk, altså du følger med. Du er ikke bare en eller anden sådan. Okay, okay. Jeg har hørt om dig før på YouTube eller sådan noget. Nej, nej, nej. Han var, han var <laughs> er du ikke krause? Yeah, <laughs> ja, det, er den klassiske. Er du ikke kædegå? Ja. <laughs> ja. <laughs> nej, det er sgu ikke. No, Nå, okay. God dag. Eller hvis det, <laughs> hvis det <laughs> første spørgsmål, det er, laver du YouTube? Den er god. <laughs> så er man bare sådan, de har jo set mig et eller andet sted, men de ja. ved ikke, hvem jeg er. Ja, yeah. altså, lige, lige præcis. Igen, JK-video. Pisse. har du med JK's video før? <laughs> <Sorry>. Har <laughs> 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 var så, der, der var med i JK's video. <laughs> <laughs> yeah. Ja, ja. nemlig. Men ham her, der kunne man mærke, okay, han, han følger med, og han... Han, for ham var det faktisk fedt rent faktisk at kunne hilse på en, og, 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 og ligesom, ligesom vise, okay, men jeg, jeg, følger faktisk med. Det, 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 var bare fucking fedt. Så shout out, Mathias, du ved, hvem du er. Mega, mega kæmpe chef. Og der bliver, bare, der, der, bliver man bare sådan alligevel glad for, okay, man, altså, man kan stadig få de oplevelser. Der, der, der er folk derude, der bare følger med, og synes, det er fedt og, og, mm. og og få noget ud af det, man laver. Ja, yeah. øhm, fedt. Så det var bare en kæmpe chef. Jeg mødte også en anden en derude, det var, det var præcis Nå, Han var som, en kæmpe taber. No. Nej, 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 Jo, han havde en trøje på, så for det var han lidt. Øhm. Yeah. Skal vi ikke have navn på ham, eller han fik jeg ikke navn på. Nå, det ham den anden her, han, han, lagde instagram post op med ah. billedet. Så var jeg sådan, jamen, så, mm. så, så kunne jeg lige se, ja, om det var. Men ham med den anden, han, han mødte også bare lige pludselig sådan, Kraus? Jeg ved sgu ikke, du er i La Lange. okay, hyggeligt. Få lige en samtale om det. Og det var lige efter, øh, tror jeg, var det, jeg kan faktisk ikke engang huske, om det var efter Brentford-kampen, der har det nok været, så der var sådan lidt, der. Det er om, at møde ham der. ja. Det snakker vi ikke om. Men det var faktisk bare fucking fedt. Så det, var nok lige min, min highlight fra, uh, fra det af også. Men ellers, afslappning. Fucking fedt. Og vi fik som sagt optaget der om, om torsdagen. Lidt torsdag, det er torsdag, ja. ja. Og så har jeg faktisk ikke rigtig været så meget. Har den klaret sig godt? Den kom jo op, for jeg så, at du uploadede den midt i Ja. Yeah. Uh, Manchester der arbejdede, var jeg tænkte, det var tid, Det der. var så dumt, men det var øh, grafikere, øh, havde spurgt om formnalen legit om morgenen før. Og var sådan, hey, kan du en frem til den video? Ret simpelt. Um, og jeg får den så. Ja, var det 16.30, de spillede mm. Manchester Derby? Og jeg det, tror, jo, det var et utroligt mærkeligt tidspunkt. Ja, ja jeg det, ved jeg ikke lige, hvad planen var med. Men, øh. Og så får jeg den, så det er 16.15, og jeg havde faktisk ikke lige tænkt over, der var Derby, men jeg tænkte, jeg lægger den bare op nu så. Og så var jeg sådan, åh, oh, fuck, mm. der var så Manchester Derby. Så det, det opdagede jeg også lige i det, den kommer ud. Det var lidt uheldigt. Ja. Yeah. Men den ligger i et ud af 10. Og det var der altid noget. Jeg ja, er på 8K views. So så far, jeg er ikke jeg helt er, finished. Ja, er du ikke finished? Nu? Jeg vil sige, jeg tror også, at vores røg også op på en 2 eller 3 ud af 10. I'll take it. Så ja. jeg er heller ikke finished. Nej, nej, nej. Det er jo den video, du skal være med i næste gang, b. Uh. Det er der, der pack battle der. Jamen, jeg har set den. Det var sjovt. Mm. Jeg, var skrev, jeg skrev til dig på stream, at den var god. Nå, ja, det er rigtigt. Det var den, det var den du nævnte. Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, de... jeg er også glad for, at de klarer sig godt, for det er dyre <laughs> video. Men det er bare sådan, det minder, om, det minder jo en lille smule om FIFA-bingo, bare med øh, sådan øh, point i stedet. Og det, og det synes jeg jo var, okay, der er ikke noget bingo-bræt, jeg ved godt, hvad du sidder og tænker, <laughs> men, men det der med, at man skal åbne packs og kigge efter noget specielt og sådan ja. noget, det er bare, da, da jeg sad og så videoen, så tænkte jeg, det skulle sgu da nostalgi det her, Hvor kæft. Det På er det. en eller anden måde, ja. ja. Og så også fordi jeg netop spørger for det der med, da jeg lavede den sådan, okay, der er egentlig også mulighed for god watch time. Ja, fordi at packsene, de bliver bedre og bedre, fordi vi starter på 25, slutter på 100k. Mm. Samtidig med det, så for hver gang man runder 5 point, så er der et kviksel indover, som så skal gøres til sidst. Yeah. Så er der folk har en grund til at se hele vejen. Så Jeg ved ikke, om det er derfor, de også klarer sig godt. Det er sådan en nørdeting. ting. Det var i hvert fald det var nice at se. Ja, yeah. ja yeah, det, var, det var fedt at være med. Så yeah. det kan du glæde dig tilbage. Jeg glæder mig. Ja. Har du EA Play? Ja. Yes. <laughs> Kom nu. Det hedder Grouch, ikke? Det hørte jeg godt. Åh, <laughs> oh, men det var det var fucking sjovt. Men hvordan har du ikke EA Play? Du sidder der, du jeg spiller der altid med i team. Jeg kører ikke point. Skal, skal, man ikke? Er det EA Play? Er det ikke det, man skal have? Nej, for, at det, det er online, Det er PlayStation Plus. Og Play. Play. så ved jeg sgu heller ikke, om jeg har EA Play. Oh, jeg køber heller ikke point. <laughs> Nej, det er oh, nemlig så har det. Du nok ikke. Nej, det har jeg nok I, ikke. Altså, I, EA Play, den eneste grund til, man har det yes. i vores tilfælde, er vel bare for at få rabat på 4 Points. Og det kan jo svare sig, hvis du kører det ofte, men jeg, jeg kører aldrig fire points. Nej, det er så, lidt GG. Så jeg troede, du skulle give Kraus 665 <laughs> kroner, så du give ham 740 kroner. Jeg tror, 740 kroner. Yeah. <laughs> og så så grøn eller bagefter Havde det ikke været billigere Bare at købe EA Play Og så købe de der points Så har det stadig sådan Givet et mindre beløb jo. End, end bare at købe de points Det, det tror de jeg, jeg ja, Jo Så Games ja. game Games Men jeg synes det er sjovt Fordi det er en fed video Den klarer sig godt Så yeah. går godt, at du bruger 1500 kroner på videoen yeah. Men jeg synes stadigvæk Det er fucking sjovt at lave Så når folk gerne vil se det Så er det fint fint trods alt ja. Så det var fedt Du gad gerne være med til det Selvfølgelig. God lyd Altid, Altid. Og ellers andet på din udoverlande, det er dy dyb depression Nothing else, dyb depression, what the fuck Bare lidt Chelsea derovre Åh, altså. <laughs> oh, fuck Det <yeah. laughs> <laughs> Du har <er> lige glemt Nu <laughs> fik du ham til at tænke på det Jeg kan ikke komme over, jeg går op ad fucking vandland, bro Jeg har det så fedt For at se mit hold, og så bare lort Ja yeah. Jeg game er træt af det, det er, Du er vant til det Nej, ja, det er derfor jeg er træt af det, bro Brentford har flere sejre på Stamford Bridge det sidste halvår ind i her Hørte I også jeg sagde Simo, det han sagde? Fucking klam. Simo? Nej, jeg så ikke kampen. Nej, men det var ikke... Øh, jeg er rimelig sikker på, at det var en anden kamp, hvor han nævnte det. Oh, for... med Brentford Chelsea, hvor han sagde... Og oh, ja, hvis Brentford de spiller på Stamford Bridge alle 38 kampe i sæsonen, så vil de lige vinde Premier League. <laughs> <laughs> det, er det er ikke det er så sygt. De har yeah, vundet, okay. de vundet alle deres tre kampe, de har haft, siden de røg. op. Ja, yeah, Eriksens yeah, comeback der aller ja. første mål, mener jeg, for Brentford. Ja. Jeg kan huske, at vi var i Aarhus. Vi var til ja. ja. Og jeg, det ene en mål efter det andet væltede bare ind på Det den var ligesom 4-2 eller sådan noget. 4-1. Ja. Og vi kom endda foran en 1-0 i anden halvleg på det der hurtigt og langskudsmål. <laughs> så der sidder jeg og tænker, helt sikkert. Og så går det bare totalt Og Det er rigtigt, det, hvor det, var det, var han endelig fik øh, bolden ind. Ja. ja. Det var sgu en hyggelig dag. Ja. Det var øh, jeg kan ikke huske så meget. Hvor jeg har et jeg har video, hvor du bare brokker dig over noget ølvåling. Det, det overrasker mig da ikke. <laughs> og så, jeg kan huske... Var, folk skal da... ikke snyde mig. Nej, det er rigtigt. Jeg tror, du tabte sex eller sådan. Ah, uh, altså, øh, nej. Der er Klaas. Jamen, det er derfor, du brugte det. er sammen. Ja, så mig. Så vi ikke. Mod dig. Ja. Nu sidder du bare og finder på ting til nope. podcasten. Jo, det er rimelig no, no, sikker på. No, men så kan jeg også huske, der var en. Der. Hvad fanden var det bare? Og jeg en, der var lige rigtig glad for sovsen der om aftenen. Tror du bryner? Ja, det var bryner. Han sad og alle chips i den der brun Der var der bare havde stået ude i flere timer. <laughs> og så er det også fordi at han endte vel i sådan, i finalen til det der beerpong der. Så de valgte deres walk in sang, og han kom bare flyvende ud til sådan noget i GF. Og hvis man bare kommer gående bagved. Jeg havde mit liv Og den video har jeg også stadig. Åh oh, man. Det var en god dag. Det var det sgu. Var vi i byen? Øh, Eller var det bare nej, det? Vi, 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 var bare der hele. Oh, det, det kan jeg sgu også godt lide. Ja, det var også fucking hyggeligt. Der er ikke så meget sådan en bymand mere. Det må jeg sige. Hun synes, det er byen. Var det med os? Ja. Ja, tænker jeg også, at på er på nærmest efterfølgende. Men jeg skal til fest i næste to weekender. Okay. Jeg er ikke i gang med fodboldklubben. Oh. Vi kan godt lide at fest. Crazy. Det er også alle de unge der jo. Ja. Er det så videre i byen? med det er dem? måske derfor, det er hårdt, tror jeg. Fordi at de, altså, de er på hele tiden. Så også, er ja. de, når, når, vi, er sammen, ikke, så, så er det sådan, åh, oh, man kan godt lige chille lidt. Og sådan. Ja, fordi ja, vi har ikke slappet lidt af. Og ja. Nej, og de andre, de, oh, der er gang i den. Så I skal i byen. Uh, nu her i den her weekend, der skal vi ud af bowl, og så til privatfest, sådan til sæsonafslutning. og så ugen efter, der er det så en af drengene, der holder fødselsdag, mm. øh, hvor vi bare skal i byen. Ja, okay. Spændende. Og ja. det var på fredag? Nej, lørdag. var oh, okay. Fredag, der var jeg i Aalborg. Det er rigtigt, ja, selvfølgelig. Det er, rigtigt, ja. det er jo en hel dags ting, sådan en uh, Aalborgs tur. Biersted. Så hvis I skal til FIFA-aften i, FIFA i Biersted på fredag. Og øh, glæd jer, hvis I godt kan lide mig hvis, eller så <laughs> Hvis I ikke kan så, det <laughs> Ellers afmilder. så er bare ærgerligt <laughs> Så er det bare no. Jamen, øh, har du så lavet noget spændende nu. uge? Mm. Siden sidste onsdag Siden jeg sidst ja. var med ja. i podcasten ja. oh, <laughs> ja. nu, nu, nu skal I bare høre Hvad består din uge egentlig? Ja, det er det bare det samme hver dag Video, far Ja Sov Stream, når der er tid til det Ja øhm, men det var sjovt, du nævnte noget tidligere om alt det her med Danny Aarons og sådan noget. Jeg, sad, jeg tænkte faktisk i går, fordi jeg havde sådan en dag, efter jeg fandt ud af, at jeg skulle være med her, der vidste jeg godt, at øh, okay, så skulle jeg forberede meget i går mandag. Fordi, jeg og fordi skulle... du er væk i dag. Ja. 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 så jeg fik faktisk forberedt fire videoer i går. Så, øh. så langt til jeg på podcasten eller ikke. Hey, kæft. <laughs> nej, nej, men, men jeg, jeg, var bare i gang og i i zone, og så kørte det bare, så sad jeg og tænkte, hvor tænkte vi, som bare kunne sidde og arbejde mandag, bare sige 10-12 timer, ja. Og så skulle man ikke lave mere resten af ugen, så kunne du bare nej, holde fri. Det er jo... legit, hvis man var så stor som øh, øh, bare dig, eller måske øh, Danny Aarons, så kunne man legit leve med at arbejde en dag om ugen. Ja. Problemet med det er bare, at vi er i en branche, hvor det hele skal være relevant. Ja. Så jeg vil ikke kunne optage en Draft to Glory forud, ja. fordi der kommer et nyt nej. hold mm. på fredag, med nogle nye kort, en pack -opening. Altså det, jeg laver det var... nu, er ikke relevant om en uge. Det var også derfor, at det kun kan lade sig gøre for mig om mandagen, øh, hvilket var meget, nej hvad det var tirsdag i går. Nej, hvad? Det var mandag i går. Det var mandag i går. Det var mandag går. Fordi at der er så meget VL, øh, både gameplay og rewards og ja. sådan noget der. Ja, ja, som, ja selvfølgelig. Som men skal, men ja. du har 100% ret. Ja. Men det eneste, der egentlig skete i løbet af sådan sidste uge, sådan rigtigt, vi skulle have spillet den kamp, vi skal spille i dag, den skulle jeg spille på søndag. Øh, og vi var sikrede, øh, vi er sikret førstepladsen. Det var vi allerede på det tidspunkt, så det var mere. Hvad menligt. er der lige sket med jer? Vi er blevet rigtig gode. Det forst, men vi er også blevet bedre, men I ja, blevet er blevet sådan ikke. vanvittigt gode. Vi er blevet vanvittigt altså, med uden sejre, mm. hvor vi spillede 0-0 mod jer. Ja. Og siden da, der, der tror jeg bare, at I har vundet alle kampe. Ja, jeg har tabt én kamp, siden jeg startede. Det er faktisk... Det er, det er mere end hvad. <laughs> men øh, det var så meningen, at fordi at vi ville jo gerne have fejret det på hjemmebane, men vi kunne ikke få de der, dem vi skal spille mod, til at rykke kampen, så... Vi fik at vide, at vi skulle tage ned og spille kampen, og så skulle vi bare lade være med at klæde om. Så skulle vi bare køre direkte hjem til klubben. Så skulle der være øh, Sådan sådan overrækkelse og afslutning, både for U9 uh. og U11-dreng og sådan noget. Og det, der sker, det er jo så, at hvornår får vi det at vide? Fredag, der får vi et screenshot af, at ham, træneren for dem, vi skal møde, de øh, gider ikke spille kampen. De, de trækker sig. Og jeg tænker med det samme, investigation, fordi hvorfor ved de ikke det? Okay. Tør de ikke? Uh -huh. Det var det første, jeg ting. Mm -hmm. De har så stillet op til alle deres kampe med 13 eller 14 mand, øh, hvilket er i forvejen en ting, når, at de så lige pludselig ikke kan samle ni. Yeah. Men det var en søndag. Vi spiller kun lørdagskamp, men det var søndag kl. 11. Og det er et tidspunkt, de har valgt, fordi de har spillet næsten alle deres kampe om søndagen. Okay. Så jeg var rasende. Fordi 100% de bare ikke turde. Ja. Men af, af en eller anden grund alligevel så har de valgt at gå med til at spille den i dag. I stedet for at vi bare tog de tre point. Vi fordi, fordi så... vil bare gerne spille så meget som muligt. Ja, selvfølgelig. Ja. Øhm, det er hårdt at være den bedste. Men vi øh, var så dernede søndag alligevel, hvor der var øh, 60 mennesker, der kom for at se os øh, det er helt sygt. få medaljer ja. og uddele priser og sådan noget der. Øhm, så det skulle egentlig det. Ellers så har jeg haft en fri hvor jeg har kunnet se en masse fodbold og stream hver dag. True. Ikke lige et eller andet en afstikker til noget fødselsdag eller noget. Så det har faktisk været super. Lyder rart. Ja. Men så, er, du, så typen sådan, der er ærgerlig over, at fodboldsæsonen slutter nu, eller bliver det også fint nok? Sådan, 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 så sådan, sådan en blanding. Du er ikke blevet skadet det, eller havde noget. du spurgt eller? mig for tre uger siden. Jeg har virkelig haft mange, øh, hvad skal man sige... Øh, hvad hedder det? Udenholdelses... Det, det, er ikke det, det hedder... Der skal skavanker? Nej, fordi jeg, jeg, har ikke sådan haft nogen skader, men jeg har bare været øm sådan mm. flere dage af gangen, ja. hver gang jeg har spillet, fordi jeg har været så meget i gang. Men her for to uger siden cirka, der stoppede det bare. Nu er det bare som om mine ben, de er der, hvor de skal være. Ja. Så det er lidt irriterende også, fordi jeg tør ikke, vi begynder at spille indendørs, det gør vi allerede i den her uge. Oh, um, men ja. jeg ved ikke rigtigt, sidste år var jeg med til to træninger og begge gange, der fik jeg bare lige pludselig et eller andet, om det så var øh, låret eller lyset. Mm, ja. Så det er som om benene ikke helt lige kan holde til det. Så jeg ville hellere have haft sæsonen. Fortsat. Og jeg har da også overvejet at finde en eller anden klub, øh, jeg kunne træne med. Uden os? Ja. Kunstgræs. kunstgræs. Oh, ja selvfølgelig. Nå, oh, ja, det husker jeg godt. De der sådan december træninger der er på kunstgræs. Ja, bare for at holde den kørende, ja. men det er jo det kan man jo ikke. Det er nok ikke så smart at sidde og sige det her i hvert fald, fordi nej. at, <laughs> det må man jo ikke. <laughs> nej, nej, <selvfølgelig. laughs> okay. Nå, så du er i hvert fald mere uden os, type end ja, jeg, har alt, jeg synes altid, jeg har været virkelig god til indendørs, men efter skaden, der er det som om benene, de ikke helt er til det. Jeg føler også, at det er nemmere at komme til skade indendørs. Ja. Altså med vrid. Hvis du lige står fast mm. og den forkerte takling eller sådan noget. Det er ellers hyggeligt. Jeg elsker at spille indendørs. Det er hyggeligt nok, ja. Mm. I, det er jo sådan, det startede ude ved jeg ikke? Det startede med indendørs fodbold. Æh, altså, hvordan det startede? Men... Ja, altså, forholdt, ja, til, hvordan sådan, jeg holdet, holdet holde, birkene. Det, det har jeg startede egentlig. jo egentlig med, det var FIFA. Ja, FIFA-klub. Ja, uden FIFA-klub. Mm. Og så begyndte... De er ja, på det der med at spille indendørs. Og så altså, det var faktisk før? Okay. Ja, ja, ikke. fordi jeg var med, første gang jeg var med til indendørs, det var i december 19, tror jeg. Shit så det er jo så fire år siden. Næsten. OG. og så, og så var det nemlig, at Brian, jeg kan, hu jeg kan huske, tydeligt, at dengang Brian begyndte at undersøge muligheden for at lave et lukket hold. Og så var det, han skrev det der med, Og oh, nu har vi ude i Birken, og nu søger vi medlemmer osv. Og, og så begyndte folk ja, ligesom at, mm. at join der. Du har stadig så... ikke spillet en kamp for klubben nu har du? Aldrig. Skal du ikke det? Nej. Hvad? Det kommer ikke til at ske. Hvorfor? Jeg har bare altid sagt, jeg, altså, altså, jeg synes, det er pisse hyggeligt bare at spille det der fredagsbold, vi gør indendørs. Betaler du kontingent for det? Ja, jeg tror, det er 200 kroner om året. Eller okay. så det Fordi ellers, hvis vi har en rysling i Birkende kamp, vi, vi, laver vores anden hold, det er blevet ja. en ting. Så det kunne være, at vi kom i gruppe sammen, så skulle Krause også lige med. Så kunne det være <laughs> det helt store brug, event. Man har også brug for en fan. Ja, jeg sige, jeg er på sidelinjen jo. Jamen, der har I Vestfyn. jo. Ja. <laughs> Men han spiller. han, spiller... jo også. Ah, det er ah, okay, nu, har, nu har okay, okay. jeg set Birken spille en 3-4 gange, og han er aldrig med. Nej, det er også, det er, det er bare det er, det er sjældent. Det er du ret Men det er bare sådan at observere. <laughs> ja, det er han. Det, det, kan, det kan, blive sjovt. Nå, jeg vil sige, grunden at de gør, det er bare at kigge på det, der sker med Matt. Det, og nå, er du bange for at komme til skade? Ja, yeah. mm, yeah. basically. Yeah. Det er, det, er, det er den største grund. Det, det, det er sådan, fordi jeg kan så kan jeg sagtens spille Men det der. overvej lige, hvor mange visninger, han fik på den video. Ja, jeg har tjekket også, også øh, hvad, hvad, man, skal bare, man skal bare slå sig jo, så tydeligvis. Ja. Det, der, der så klarer jeg mig alligevel. Bare være helt ærlig. Så vil du det ikke ja. nok? Det, det er bare, jeg, jeg, stod jeg bare ikke på, som jeg altid siger, jeg stoler ikke på, på, Kim på 45, der vejer 150 kilo, at han i en 50-50 takning med mig, ikke bare kommer flyvende ind, duberne fast. Der må du bare begynde at træne, Kraus. Ja, det er altså navn, det jeg jeg tror, bare han snakker om. Det troede også <laughs> lidt. jeg nej, han sagde noget Det var faktisk bare sådan en Det var så særligt <laughs> tilfældigt. Ja, så, så nej. Det, det, vi sætter også pris på de To kampe, du er der. Præcis. Sæson. Hvilke to kampe? Ja. Og nu er det blevet bedre, så der er simpelthen blevet medløber til foråret. ja, uh -huh, ja, jeg er jo lidt medløber fan, tydeligvis, når han har med Chelsea. Men er det ikke fucking nederen, når I nu også har udviklet jer så meget, at I så igen bare skal spille ligegyldige kamp? Det er jo derfor, fordi... det er jo ikke, fordi... Jeg, jo, jeg ønsker, at vi rykker op i serie 3, men... Men det, det store mål, det er at komme i puljen, hvor der rent faktisk er noget at spille om. Ja. Fordi den anden pulje der, som med, det, der er jo ikke noget nedrykningsspil, fordi mm. folk på Fyn er dårlige, der er ikke nogen til 5 Ja, det er der ikke. Ja, yeah, jo, det er lidt... Jeg tror nu lidt, hvordan man ser det, for jeg tror måske lige meget hvad, så tror jeg også, jeg vil se på det sådan... At vinde 3 er heller ikke... Altså, det er jo ikke Super Nej, nej, nej. Så jeg tror, jeg, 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 spiller fodbold for at spille fodbold, både for at holde mig i gang, og så for det fællesskab, der sådan set er. Mm. Og for, jeg synes, det er sjovt at spille fodbold. Ja. Eller mm. det gjorde jeg øh, ikke lige så meget de sidste to måneder. Okay. Æh, min ankel, jeg har, ikke, Nå. jeg har ikke kunnet spille fodbold de sidste to tror, måneder, uden at det har gjort ondt. Så du glæder dig til pause? Ja, det gør jeg virkelig. Okay. Altså, jeg har ikke de sidste mange kammer, ikke har haft lyst til at spille. Mm. Æh, men jeg har egentlig bare, trods jeg har behov nogle gange for at komme ud, både for motionen, men også for ligesom at være en del af, af klubben osv., mm. fordi vi har jo ikke træninger. Nej. Så, så når man endelig har den der ene kamp om ugen, så er det også lige med at nyde den periode, man har holdet i, hvad man sammen, to, to og en halv time, tre timer ish. Ja. Mm. Men jeg synes kampene har været ulidelige. Man bare har bare haft, måske ikke så meget under kampene nogle gange, men dagen efter er ødelagt. Man mm. bare ikke kan fucking gå så jeg glæder mig og håber, at den er god til foråret. Men ja, det bliver lidt mærkeligt til foråret, fordi det bliver nok... Altså, vi er jo egentlig blevet okay gode nu. Ja, det er jeg, det. Kan, jeg kan ikke huske, huske, når vi sidst tabte. Jeg tror, der er jo det er og Matt, vi var i København. <tryk> det lige? James League. Det altså... Over tider. Så... Men øh, det er godt nok vildt, hvad I endte fire hold på 22 point, ikke? og oh, det har jeg ingen anelse om. jeg har været inde og tjekket det et par gange, og det, er sådan, det ser jo helt skørt ud, I, I ryger ud af top 4 på målscore. Ja. <tryk> Hvilket er fucking mærkeligt, også fordi, at jeg forstår ikke rigtigt, 4, vi har jo været inde og, og sådan tjekke det mange gange i løbet af sæsonen, med, at man spiller med målscore over indbyrdes. Okay. Og det ved jeg ikke rigtigt, hvorfor man gør. Nej. Ja. fordi vores indbyrdes mod de gode holder faktisk ret god. Ja, men det, det var det. Men så smider vi lidt noget dumt til nogle af de mindre gode dernede. Ja, det var også det. Ja, ja, nu har vi også... gjort det mod i Nyborg, hvor I førte 3-1, ikke? F jo, for helvede. Ej, du uh. Og det var i 90, det er jo faktisk den, der gør. ja, det. Er ja, den, der det gør det. Og det, det var, var så dumt. Det var selvforskyldt. Så det ja. var whatever. Ja. Ja. Men jeg ah. håber, det er stadig er sjovt at spille. Ja, øh. det må ikke. Altså, og så kan I ja. få, måske få lov til at møde vores anden hold. Det kunne være. Jeg vil sige lige nu, det og det var så også bare, altså the game's the game, hmm. men jeg er jo også blevet degraderet til kanten lige pludselig, når vi bare får fucking speedy i Gonzales, så er vi angrebet. Hvem har I fået ind? Ham, der er kæmpe. Nå. No. Altså Jamen, han brænder nok ja. seks chancer på kampen, men så laver to han to. Greber. Spiller ikke 4 Nej, så har vi Bremer på offensiv midt. Ah som også er... Yeah. Det, det, er to spillere, der nok kunne spille på første halv, hvis de vil. Yeah. Men de rykker så lige ned og spiller så på min plads. Så spiller jeg kendt. Og jeg er ikke hurtig. Og når jeg sprinter, så gør det ondt i min fod. Så det er... <laughs> jeg ja, den jeg kamp, skal... jeg var ude og se mod øh, ham, mod A... a. hvad var det, hed? a ikke a, -G -A -G eller ja, a ja. ja. Ham J.K., han spillede overfor. <laughs> Han var ikke god. Han var, 100, han, no, han var, var i hvert fald to meter høj og vejede ja, det kilo. Ja. Det var en kæmpe kontrast at se dem, og jeg var bare sådan, jeg han kommer til at ligne fucking Adam og Traoré overfor ham og jeg vandt noget, du mod ham. Kan ja, yeah, det er, var i starten yeah, yeah, yeah. af kampen. Og vi, vi stod bare derude. Hvad? Hvad, hvad kan han så ham den anden? Jamen, det, han var ikke ret god. Han, det, var ham, det var også ham, Matt var på beef med efter kampen. Ja. Uf, var, det lige. det, han er derfor, for, må det være jo. Hvis han ikke kan vinde hovedstød, så er øh, ikke noget ondt. Nej, nej, men jeg er enig. <laughs> hvis han ikke kan vinde, når mig er i så færre. Han ja skræmte Matt. Altså Matt, han han gik. Altså, han var klar på at gøre et eller andet med ham. Ah, Matt, han skal styre sig. Ja, han hygger sig. Mm. Ja. Ja. Så skal jeg jo spille direkte over for Matt, jo. Ja, han lille 8-duel derinde, eller hvad fanden efter, han i spiller. Ja. Hvad kører I formation? 4 3, -3. Den sikre? Ja, så er jeg jo blevet rykket fra 6'eren op på 8'eren. Okay. Øh, ja, jeg ved egentlig ikke, hvorfor, men... Det må være, fordi jeg laver mål. Men jeg gør det bare ikke i sådan en åben I spil. I dødbold, der, er det ikke det? Jo, jo, jeg scorer ja. alle mine mål fra dødbold. Og alle mål på kamera. Alt, ja. ble, alt bliver filmet. Ja, ja. Det er rigtigt. Det er fucking, fordi jeg elsker at se begge, bare poster highlights fra, øh, fra Ryslinge. Det kan <laughs> sgu noget. Ja, vi, må lige, vi må ramme boksen ud og så købe sådan en vævekam. Det vil vi jo også. Ja. Vi, har, vi har solgt lodder øh, hele den her sæson for at få råd til det til foråret. Arh, Men jeg tror ikke, vi er helt færdige. Vi, vi bruger vores bødekasse på fest, så. Um, nå, men det er ikke en bødkast Vi har bare bestilt nogle lodder ja. øh, Og så sælger vi dem bare For at bruge dem på VO-kamera ja. Men det er jo fordi At vi gerne vil ud i At, at jeg måske kan streame kampene Det ved jeg ikke Om man må sådan igennem VO Men det er jo i hvert fald mit uh, mål Det selvfølgelig Det skal du da gerne må oh, det, kunne være, det kunne være fucking fedt Det ja. kunne det være sindssygt nice ja. Også bare fordi, at fodbold nu, når man endelig kan spille det igen, så skal man nyde det, Så ja. Skal man, man nyde det og få så meget ud af det som muligt. Du er også kun lige på vej ind i Prime. Nu vi sætte Salah og Benz. Nej, hold nu op. De bliver bedre med alderen. Nej, nej, jeg bliver ikke bedre. Ej, ej. og jeg bliver kun dårligere og dårligere. Det må ej. jeg bare indrømme. Det er ikke det, highlightsen viser begge. Det er altså mål efter mål efter mål. Jamen, det bliver så også sværere nu, når vi skal møde bedre modstandere. og ej, ja. se, hvordan jeg bare kan stå fri ind i feltet på alle ja, Det, det er, du, du, du er meget fri. Du er meget ja. fri. Det er jo helt vildt. Men ej. det er jo fordi, at jeg, vi har jo nogle høje spillere. Så det er jo dem, der bliver dækket op, og så er der bare ikke nogen, der slår ved mig, så kan jeg bare lige stille og trille men... ind i det farlige område der. Så. Ja. Det er sgu fint. Det er smart. Det burde du også gøre, JK. I det farlige område? Mm? Det synes jeg, jeg gør nogle gange. Mm. Men, men, jo, men, der... men, problemet er, at det er ofte mig, der tager dødbold Så. Ja, det kan jeg godt se. Så. Ja, så det er ikke altid jamen. Så skal det komme fra den anden side. Og skyde direkte på kassen. <laughs> <laughs> det gjorde jeg også i weekenden. Det var ikke med vilje, men det blæste ret meget. <laughs> så det var lidt tæt på. Nå. Var det ellers en lille opsummering der for dig? Ja. Fordi jeg kan sige, det er ikke kan lade mig bare for at relatere. Eller, det hedder det ikke. Fortsætte i fodbolden. Mm -hmm. Så jeg var jo også spillet kamp. Vi havde vores sidste, øh, hvor vi skulle møde nierne. Og jeg var bare sådan, der seneste kamp, der fik de sådan 4-5 røde kort, så jeg var bare, okay. jeg gad ikke være der til at starte med. Og tænkte, hvis jeg skal til at blive flækket i 90 minutter og blive sparket på og trådt på, er sådan, oh, nej, det gider jeg simpelthen nej. ikke. Men det var faktisk, de, de, havde ikke rigtig lyst til at spille kampen. Det var lidt den vibe, de gav. De gik rundt og hyggede, og de var kun 11 mand. Uh, yeah. Ja, så det, det var stadig lort værd. Altså, det var pissekoldt. Ja, selvfølgelig glemt min ski under trøje, så jeg må spille med sådan en overtrækstrøje inden under, jeg er lige en total taber. så ja, den uh, kamp kommer i gang, og hvad vi får, hvad, altså vi har medvind første halvleg, så vi skal også bare køre på, og vi vinder 4-0, og det var sådan, når no, jeg kan huske, de havde sådan en frispark eller sådan noget, hvor at de skulle slå den ind over, og så kommer en af deres gutter hen, sådan, skal de hjem med en pæks i aften? <laughs> så nok okay, det er den vibe, vi har. <laughs> Fedt, så. Ja, det, de, var sgu egentlig meget flinke, øh, og så det var fint nok, at bare få, få nærmest altså overlevet den kamp. For jeg frygtede legit det værste. Det er næsten det stund, du havde, hver gang du gik på banen, efter du blev skadet. Tror du, det hjælper, at, at folk ved, hvem du er? Tror du, det gør, at så vil de ikke råde sig ud i nogle problemer? Oh, det ved jeg ikke. Men de, det skulle jeg bare godt forestille mig. Men jeg er jo ikke flabet eller noget. Jeg, jeg tror ikke, der er nogen, der vinder mig noget ondt. Nej, nej, men det var bare, hvis det er nogen, der normalt er sådan aggressiv. Det ved jeg ikke, om det oh. er. Men det der, du siger med, at de... Ja. Lide, fordi det havde jeg også hørt. Og jeg var også lidt bekymret på jeres vejen. Men at hvis de så kommer, og mange... Jeg ved ikke, hvor unge de var. Men hvis de ser, det dig, de spiller mod, og Matt måske, at de så tænker... Oh, så gider vi sgu ikke lige at være så aggressiv og sure i dag. Oh, det, det okay. ved jeg ikke. det kan jo gå begge veje. For det kan også være, at de så netop tænker... Åh, oh, vi skal lige spille op. Vi skal ja, fucking jodkå. Vi hedder ned med ham, mand. Ja, det kan faktisk godt være det der. Jeg tror, det var kun lidt den ene, der, der sagde noget. Jeg har nemlig oplevet to forskellige ting, vil jeg sige, i løbet af den her sæson. Ja fordi den ene, det var øh, en af mine modstandere, hvor han, han sad lidt lidt ude foran vores omdannelsesrum efter kampen i en halv time og ventede på mig, så han kunne få et billede bagefter. Oh, jeg troede, det var trash talk. Der. Nej, nej. Men det var der nemlig en anden, på et andet hold, der gjorde, okay. hvor han, jeg kunne høre på, om han vidste, hvem jeg var. Øh, han kom ind, laver du ikke YouTube eller hvad? Og så fornemmede jeg bare fucking dårlig vibes fra ham resten ja. af kampen. Sådan, øh, så det er bare to vidt forskellige ting. Ikke, øh, med jeg folk, der sige, ved, 50 hvem man er. med mig med fodboldkampe, det er dårligt. Nå, no, altså. Virkelig? Ja, ja. What? Det er et eller andet øh, sådan, øh, gå hjem til YouTube eller sådan et eller andet. Mm. Okay. Ja. What? Det, det er sgu sjældent, der altså, men det er primært for sidelinjen af. Det skulle sgu sjældent, er nogen på banen. Åh, oh, ja, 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 sidelinjen er altid hård. Jo. Ja, ja. Men det, de vil jo altid råbe alt muligt. Det kunne være Ja, det, jeg, ja, men det, altså. det, er også derfor, det er sjældent, at jeg rigtig hører noget ind på banen. Ja, ja, ja. Jo, efter kampen. Efter kampen, der kan folk komme op, øh, og godt spille og gå, øh, dommeren, der siger, at vi har hørt en podcast hver uge. Sådan noget. Ej, det var også ja. med random. Det kan være, at vi har haft den samme dommer så, fordi der Jamen, var også en dommer, hvem? Utrolig høj, ung, tynd. Ja, nej, nej, det ved jeg ikke. Altså, vi snakker rigtig højt. vi snakker 1,90 plus. <laughs> men det er fordi, vores anfører, han hedder jo Lasse, ikke? Ligesom mig. Ja. Øh, og så er der på et tidspunkt inden en kamp, hvor jeg står sammen med ham, og så står de op i midtercirklen, dommeren og en eller anden, og snakker om bolden. Mm. Og så siger han, Nå, men den kan Lasse lige prøve. Og så tænker jeg jo, okay, han kender Pølle, vores anfører. Mm. Det er ham, der skal prøve. Nej, nej, dig begge, siger han så. Nå, okay, okay. Dommeren, så Ot, kender dommeren var? Hyggeligt Hvad har jeg nu lavet? Jeg er <lødige> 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 Nej okay Nej det, Så det var heldigvis øh, Altså Chill kamp Hvor Jeg tror jeg kan give Sådan en sidste spillet så ringe. Det er faktisk vildt Hvor meget sådan lyst I forhold til fodbold Det, det gør mm. Jeg var stænkende ring <lødige> <lødige> Altså det Og det startede også bare dårligt ud Hvor jeg bare får en chance Den skal spark ind Bliver så blokeret af en forspiller Og tænker Det bliver en lang kamp ja. <lødige> Og det gjorde det også bare Så Ja øh, yeah. vi, vi får den hjem 4-0 Nu er han ikke selv til at sige det men Matt var en fucking baller Den okay. kamp Altså så Jeg bliver nødt til lige sådan Fordi hvis han siger det næste uge Så er det lidt sådan Lidt, lidt tryhard Og referer til en kamp For to uger siden mm. Han kommer sikkert til det alligevel Det gør han Æh, det er ikke sikkert Men det var han, klart hans bedste kamp Han gav sådan lidt Han var lidt Eller dig I første eller i charity matchen Nå oh. Bare med slutprodukt <laughs> Jeg skød jo ikke Jo du ramte over Jeg ramte over ikke en, en gang, gang. Ja. Det glemmer alle Lad mig lige leve han fik en assist, det var mere sådan, du tager den, og så sætter han en mand og sparker ah, den. ind. Ah, Men, Ja, hans mål, det var lidt... Busquets til Messi. Ja, ja, det, ja det, var, det var stadigvæk en assist, det tæller jo. Ja, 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 han tæller, ja det, det, det gør det da, det tæller. Ja, tæller. Øh, men hans mål, det var klasse, altså det var vildt, vildt godt. Bare okay. tørt hook, kort hjørne fra 23 meter eller sådan noget, øh, okay. og spille generelt en god kamp. Altså, det, så det var vildt jam. han vandt jo også managermæssig match, så ja. Ja, jeg, jeg var ikke der. Nå, okay. Ja, men jeg, jeg hørte Brians TikTok. Ja, som, som altid... den har jeg ikke fået frem. Han, øh, han fik alle stemmer ud over sin egen. Okay, wow. Unanimous MVP, Syg. vil jeg jo kalde det. Okay, det er jo var jeg faktisk ret vanvittigt. Det, det er ret de, imponerende, det har jeg aldrig oplevet. Nej, de, der var, de, der var jeg heller ikke andre, der rigtig sådan... Nå, kunne have fået den. <laughs> så Resten var tis. Mads scorede alle fire kasser. Jamen, det var med, målene, det var sådan... Den ene, den ene det var en indskift, der havde spillet en halv time, der lavede to mål. Og det sidste, det var... Altså, de havde jo målmanden med frem de sidste 10 minutter. Så... What? Ja, de trollede okay, det. totalt dem der Okay, hyggeligt uh, det. Øh, så, Og vi havde en på holdet, der bare Hvis du spiller fem kampe, og du ikke har scoret, så får du bøde Så sidste 10 minutter, eller nej, sidste 20 minutter Gik på, at han bare skulle score Men sådan en indskifter Havde ingen mulighed for at spille den til ham på tomt mål Skyder uh. selv Så han blev totalt upopulær <laughs> Fordi han skød selv og scoret Eller <laughs> oh, det, oh, det, oh, det er alle, uanset hvilken position man yeah. spiller What? Ja What? Ja. ja Og Det var Det var, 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 var Mats femte, femte kamp <laughs> ja. Så han også fået bøde, hvis han ikke scoret Nå ja, ja, så. Jamen, altså, Birkenes øh, bødkastesystem er noget af det mest sindssyge, jeg længe har oplevet. Nå, altså, ja. Jeg, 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 jeg elsker bare sådan at kigge reglerne igennem, og bare sådan se, når du får simpelthen bøde for det der, hvem har lige tænkt på det? Der, der har vi været nødt til at omdirigere lidt i Ryslinge, fordi det var en af grundene til, at der var mange, der stoppede. Øh, det, jeg ved ikke, om jeg har fortalt det. Jeg har nok fortalt til dig på et tidspunkt, at klubben var jo ved at lukke helt ned. Jeg ja, ja, det er du. Lige inden jeg startede. Sådan, jeg kom der og havde set et Facebook-opslag, to måneder gammel, 35 mand, to hold, bla bla bla, så kommer der ned, jamen, alle er stoppet, bla bla, bla <laughs> vi er 12 tilbage. Nå. <laughs> men det var jo blandt andet fordi at der var sådan en bøde øh, 100 kroner for at blive kampens spiller og sådan noget. Okay, hvorfor, skal man, så. hvorfor skal man, straffes for at blive kampens spiller? Og så var der bare sådan nogle skøre bøder, hvor det var som om, oh, det hele det handler om uh, hat og briller, og man kan ikke spille godt, så koster det penge. Du må heller ikke spille dårligt, så koster det penge. Ah, okay. Så nu har vi sådan en meget lille bødekasse, men den skal også lige opgraderes hen ad vejen, ja. men det er altid noget, hvis alle folk er sådan ja, nogle små bøder, så det, eller eller? Der er ja. ikke nogen... Oh, der er, den, den, hvad er den dyreste? Bare at på bænk. Den er ja. 75. Ja, er. Nå, okay. øh, Den er ret slem. Øh, men ellers er det en tunnel der giver 5 kroner. En stor chance måske 5 kroner. Nå, fedt. Øh, okay. Sådan okay. Noget. Men, ja. men der er alligevel nogen, der kan generere. Ja. Mm, måske en 100 kroner per kamp. Ja. Da jeg spillede på Tåsinge, mens jeg gik på gymnasiet og fik SU. Good times. Alle bøder, næsten. 400 kroner. Hvad? Ja, alle bøderne var bare en kasse øl, og det kostede 400 kroner. Det er... Ja, jeg det eneste, der giver en kasse øl, det er nye støvler. Ja, okay. Ja, hvis man har råd til det, så... Ja, ja. Jamen, det er det. Har du råd til nye støvler, har du også råd til en kasse øl? Selvfølgelig. Jeg fik engang 1.600 kroner i bøde til en træning. Eller til en... På en dag. 600? Det er tre års kontingent eller sådan noget. Hvad fuck ja, har du lige det, lavet? Det var ikke mit stolteste moment. Vi skulle på træningslejr. Og øh, jeg kom for sent. En gas. Jeg var stiv. En gas. <laughs> Jeg kunne ikke deltage til træningslejren, fordi jeg var for stiv. Ja. En kasse. Og hvad fanden var det sidste? Jeg kørte med en, der var fuld. Det gav jeg også. En. Så det du, var lige du at fire. kørte med en, der var fuld? Ja, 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 det var ham, jeg havde været i byen med. Oh, det var fuldstændig så sindssygt. Det var, øh, og, og jeg ved... Det, hey, hvor er du blevet med moden, ikke? Det fortrød ja, jeg, helt vildt. Det det jeg også bare instant. Jeg ved slet ikke, hvordan vi endte sådan. Jeg vågnede bare op i hans seng og var sådan, vi skal til træningsejr, hvorfor er vi her, hvad, laver? hvad skete der i går? Ej, sådan virkelig sådan film, filmmoment, hvor ja. man bare vågner op efter et blackout og tænker, shit noget lort. Det er direkte ud af tømmermænd i Vegas. Ja, ja. Og vi blev jo bare sendt hjem. Ja, altså, da vi kom, så øh, blev vi bare sendt hjem igen, fordi I er ikke klar til at jeg kunne spille. Nå, fair nok. Ja, det kan man ja, vi, vi, har en forsøg... krone minuttet, man kommer for sent. Ja, okay, det er også svært nok. Så den er, den er, lige så klar. Jeg like den, ja. ja. Men der er der en, der bare glemmer at komme, og så er det første ugen efter, så er der fandme gået mange minutter. så, <laughs> <Det laughs> jeg tror bare, så, tror jeg, så går den under dårlig holdkammerat og tyndt afbud. Ja, okay, tror jeg. Fair. Mm. Hey, nej, afbud på dagen. Den er dyr. Mm. Det er faktisk en af de slemme, tror jeg. Den er også dårlig. Det er også skidt. Ja, ja, præcis. Skidt det. egenskab at det have, skal, have, hvor og man får på and, den. Yeah. Ja, den, den, den mm. skal også koste, for ja, det, skal det du ikke gøre. Helt enig. No. Jamen, uh, well, som sagt, det er lidt det. NBA-sæsonen er startet, så det er jeg ret glad for. Mm. Mest fordi, Same. jeg bruger din taktik med at stå op, se highlights på den der kanal der. Ja, ja, ja. Så det er fucking fedt. Ja, så øh, uh, Stifts fjerde korte den anden dag, jeg var bare blown away. Ja. Så det har været, det har været en uh, ganske... Jeg vil ikke sige stille og roligt, fordi jeg kan bare det stresset. 40 weekendlig kamp, det endte så på 36 kamp i stedet for. <laughs> Pack openings og hero packs, der skulle åbnes. Stadig set fodbold har været til kamp. Jeg forstår ikke, man, man, man kan. Du kan spillede jo også 40 kamp sidste uge på, gjorde du ikke? Jo. Du spillede fredags. Mm. Ja, respekt. Det, jeg, jeg har jo sådan lidt vendt mig til det. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Dengang, hvor jeg, og der var det altså 60 kamp. Så det er sådan, jeg synes jo 20 kamp, det virker som om, det tager en time nu. Ja. Fordi jeg spillede 60 kamp dengang der jeg tror bare, det handler om, hvad man vender sig okay. til. Ja, det er nok ja. Hvis jeg gjorde det hver uge, ville det nok også være nemmere, fordi det var jo ja. første gang. Men det synes jeg, altså FIFA 17, der gjorde det jo. Men, men forsiden er også for dig, tror jeg, at du kan jo sagtens sidde en hel fredag, når den nye promo kommer ud. Du kan jo sidde og åbne packs for folk 4-5 timer. Ja. Jeg er jo sådan, hvis, hvis jeg kun har mine 20 eller 30 kampe, hvis man tæller kval med, ja. det er måske 4 timer stream i løbet af weekenden. Ja, er meget. så er jeg bare sådan, fanden skal jeg så lave? Ja, ja. Og jeg ja, vil gerne ja. sindssygt meget i weekenden. Det er der, jeg nyder at streame allermest. Det det samme med mig. og det er for den her weekend. Okay, fanden nok, hvad du lavede den her uge? Hvad skal du lave den her uge? Jamen, jeg skal stresse. Fordi jeg bliver nødt til, og jeg er så dårlig til det, jeg bliver nødt til nogle gange også bare lidt, give sådan lidt slip. Ja. ja. Så for eksempel, altså j -dag. Jeg bliver nødt til at tage til det. Okay. <laughs> altså sådan, hvor fanden skal man? du hen, JK? Hvad skal jeg på cake -op, tror jeg? Oh, det ved jeg ikke, det er det der, hvor I holder de der FIFA-turneringer også? Det plejer de i hvert fald at gøre, for han ligger lige nu sådan en putchers og... Du har været der før, Nede for enden af gågaden. Har jeg været der før? HK Lane Vores fifa spillede Vores fælles billede på min Instagram. Ja. Det er på kickoff. Det er der, hvor Matt kunne komme... Nej, han kunne så godt komme ind der. det er derfor, hvor, han, det er det der Ja, en lille mindested. sted What? Det er kickoff. off. Det var da, jeg mødte Brian første gang tilbage i 2014. det er da jeg mødte Isabella Oh, Krøjs var med. Krøjs var med. <laughs> ja. ja. Og klæs skal dobbelt så stærkt til, til Matt, der skulle drikke for første gang, er jeg ret sikker på. Med alkohol. <laughs> det er kick-off bare stedet, åbenbart. No. så, nej, det, er ja. simpelthen kick-off. Ja. Okay. Jeg troede, det var sådan et lidt større sted, måske. Nej, ja, det er bare oh, et lille sted. hyggeligt Der er bare fodbold, tror jeg, over det hele, og skærme. Ja. Ja. Så vi skal Jamen. bare se fodbold. Nu er der sgu en bundesliga eller sådan noget. Mm. Men jeg sidder og drikker yeah. derinde og hygge. Jeg skal ikke for meget, fordi jeg ved at også lørdag, der er også, så kan jeg så ikke streame, lad os sige, jeg ikke streamer fredag. Mm. Så skal jeg streame ekstra. Både lørdag og søndag. Men Arsenal mod Newcastle, sådan en 18.30 kamp mm. lørdag, som jeg jo skal se, og så stream ja. efter. Ja. Og så mener jeg, at der er Chelsea Tottenham, eller sådan noget søndag, som også er sådan 17 17.30, mm. som også skal vente til efter der. Så ja. bliver øh, lidt, ja. lidt presset, for jeg gider aldrig sidde og streame om eftermiddagen, mens der er kampe. Jeg, streamer du, når der er Premier League? Ja, nogle gange. Er det ikke nederen? Det bliver jeg nødt til jo. Ja, det gør du. Det? Ja, du, skal, du kan jo ikke bare streame alle aftener altså jeg hader jo, ved, for eksempel nu, jeg har det dårligt, fordi at jeg får at vide, at jeg ikke kan streame fredag aften, så har jeg det fandme dårligt med, når jeg ikke kan. Der, når, og man ja. er, når man er en streamer, hvor man er under de andre, så bliver man nødt til at udnytte de der situationer. Ja, det er rigtigt. Og det, og det så kan jeg bare ikke det. Piss. Ja, det, så, ja. Så jeg skulle have sagt til noget før, så må du have aflyst. Nej, ja, jeg var stadig til at tjene flere penge på at tage afsted til Aalborg. Ja, må det, sige det sådan. Ja, det vil jeg også håbe. Heldigvis. Så, ja, det, men det bliver man også nødt til en gang imellem, jo. Ja. Lige gør det, fordi der er altid de der tre første måneder der, så eksploderer man bare, og der, alt det sociale pakker man sådan lidt til side. Mm. Og så kommer man ud efterfølgende sådan bare helt færdig. <laughs> så det gør, at man nyder, jeg nyder det stadigvæk, man nyder YouTube og streamen endnu mere, hvis man lige tager en fridag her. Ja, det jeg problemet er altså bare, at jeg ender bare med at optage fucking meget fredag, eftermiddag og torsdag, fordi jeg skal have tid til at kunne tage afsted fredag, og, mm. og, og måske lørdag. Ja. Men uh, det må vi se på. Sådan er det. Jeg tænker, vi skal vel... Uh, i noget, noget fodbold? Det skal vi da. Det er det, du har glædet dig mest i, Jo, jeg elsker at snakke fodbold, men jeg skal snart tisse igen også. <laughs> du har altså ret med den monster. Jamen, det, det, <laughs> det er ommerbar, en. det, jeg Det er virkelig ikke... Og jeg er under halvvejs. Ja, det, må, så, det er jeg, sygt, nej. så jeg skal nok tisse fire gange i løbet af <laughs> den podcast. Ja, ja. Det. Det er så fint. Vi skal alligevel trække i vinder hvis du vil gøre det nu. Ja, skal vi gøre det så? Ja, så så ja, hvis du bare det. vil, vil ja. ud og slås med døren igen. Jeg har ikke låst den. Nej, det er smart. <laughs> <laughs> Fornuftigt. Det er fodboldtid. Velkommen, øh, velkommen til fodbold, og velkommen til, øh, til vores øh, uge uh, Og oh. For første gang, så skal vi trække to vinder. Nej, yes. det er løgn. Det gjorde vi også første uge, da vi gav IAFC oh, ud. Ja, det er faktisk, ja. Men vi skal lige okay. give væk for plus 2.000 kroner. De I... her sko her. Og så, jeg ved ikke, hvad de ligger i. Det er sådan 1.500 sikkert, eller sådan noget. Så er det i hvert fald plus 2.000 oh. her, for trøjen er 750. Det er faktisk ret crazy. Ja. Øhm, og... Det var faktisk noget vi ikke lige annoncerede til at starte med uh. Men giveaways på skoene Ja Er jo specifikt Åh oh, for fucks sake Det må vi lige skrive i beskrivelsen Det er rigtigt Ja giveaways på skoene er specifikt Kun til tier 2, 3 og 4 Ja Fordi vi var sådan lidt Og der er også nogen der har været inde i Discord og, sådan, og vi kan egentlig godt forstå sådan, Der skal også for Der har været rigtig, rigtig mange vinder på tier 1 Ja med 5, Som er 25 kroner Og så måske rigtig mange Tier 2, 3, 4 osv så så de, de får en Discord Ja og lidt early access, hvis du, hvis du er tier 3. Men sådan tier 2, med, med den mængde af Discord content, der egentlig er, altså, især hvis man ikke har lyst til at join Discord'en, som er fuldstændig frivillig, ja. mangler måske lidt ekstra. Så før vi tænker, okay, så hiver vi sponsen, og vi arbejder på endnu mere, og det bliver også for alle, tror jeg, planen er den næste, der ja, det, det er ikke fordi, folk skal tro, at tier 1 subs kun bliver ved med at kunne vinde som jeg stadig vil sige er jo ganske udmærket. Det, som jo stadigvæk er fucking almindeligt, det man, man, burde det, føler, at det ikke folk gør overhovedet, det ikke det. Men, men, men det er bare for at sige, at, at, at ja, som du også siger, vi vil også gerne indføre flere giveaways for alle ja. tiers. Nu synes vi bare lige, at folk, der er tier 2 og op efter, som vælger at støtte med lidt mere, øhm, kan jeg godt forstå, hvis de også tænker, at vi skal lige have lidt mere. Ja, ja. Og, og det, det synes jeg, det giver mening. Så det er ikke, hvis man er tier 1, du har stadig chance ugenligt for en fodboldtrøje. Yes. Øh, og så, er så hvad andet nu, tier 2 plus kan vinde, og det bliver dem her fast, indtil vi udskifter dem med nogle andre. Yes. Men uh, lige nu, der kører vi de her... De er fucking lækre også, fordi jeg mangler lidt nye sko. Og jeg har lidt kigget på, på altså, øh, Dunk, ja. øh, like, uh, Dunk Low øh, Ja, det var, det var også dem her, så nogle andre. Ja. Og jeg gik... Okay, jeg kan godt se de andre, jeg tror også, det var, jeg tror også, de hedder det samme. Det var det der Grey Fog. Grey? Grey fuck? Med OG. Grey Fog? Ja. Som i øh, Toe Ja. Okay. Det, men jeg så bare, alle havde dem bare. Og dem her, de giver bare 11 så ja, yeah, Jeg valgte sense. dem her, og jeg er begyndt at kigge på en trøje, jeg kan style den her med. For jeg synes, den uh, er fucking fed. De er fede. De så er, hvis du kan kombinere er, den med sådan en ja. brun beige, og jeg kan godt lide beige, så, så gør man det. Så, okay. Jeg det, har det lige kigget på de der grey fuck der. Det er legit, da jeg skrev Nike Dunk Low, så... Kom de frem som den første Præcis De er meget populære De er sig. meget populære Og de, de er, populære. er også vanvittigt fede ja, ja, ja. Så det er også nogen Jeg nok selv skal have i fremtiden ja. Men uh, ja Det er en konkurrence lavet lavede samarbejde med Streetbill Tjek yes. dem ud Hvis I vil have nogle sneakers Nogle største t-shirts Nogle Brother your guy Kanye Præcis De er De er different de er så fucking nice. Hvad for nogle tænker du på? Yeezy Slides, er ikke det, det hedder? Nå, no, Yeezy Slides? Ja, ja, ja. ja, ja, ja. <går> han har selvfølgelig meget mere. Ja, det er rigtigt. det rigtigt. der er mange, altså også fordi, der er virkelig nogle af hans sko, jeg tænker, fuck de er fede. Og så er der mange af hans sko, hvor jeg tænker, hold kæft, de er grimme. Ja, han har også tabt sutten på nogle af dem. Det har han. Og jeg ved ikke helt om Yeezy Slides, men jeg, har, jeg har, folk siger det som at gå på en sky. Ja, de siger alle. Ja. Og så er sådan lidt, okay, er der virkelig noget om snakken? Skulle man prøve? Skulle man det? Hun ja. også. Men i hvert fald, hvis vi vil have mulighed for at vinde de her kakao wow, eller k <går> som jeg helt sikkert siger forkert. Kakao wow. Ja, så tier 2 plus, I er automatisk med. Og det er selvfølgelig i jeres størrelse. Det er ikke fordi, I vinder dem her. Det er bare lige sådan, så I kan se, hvordan det ser ud. Yeah. Så Crush, vi skal jo tage to vinder, så vi tager nogle uh, to tal. Ja. Yeah. Øhm, lad os starte ud med at give fodboldtrøjen væk. Ja. som øh, er for eben... alle. Ja. Yeah, 25 så... kroner. Præcis. Og by the way, kæmpe skud til jer, der stadigvæk efter en måned ting. ved du hvad, jeg bliver. Ja. Det skulle pisse fedt. Kæmpe jeg ved ikke, hvor mange ting, de har nu det. det kunne være sjovt at se, og så expose dem, at deres adre, navn, adresse, CPR-nummer, det, det, hele. Det, det, uh... Jeg synes, det er en dårlig okay. idé min, min professionelle opinion er, at det er en dårlig idé Okay ja. Jeg ved, at han vil tænke sådan i situation. Oh, mange ting, jeg ikke tør at tænke på <laughs> Han tænker mange fucked up ting Det gør han faktisk no. Men øh, lad, os, lad os starte med at give fodboldtrøjen væk Og der skal du indtaste det højeste tal, som er 353 Come on Jeg har genereret Og det er faktisk tæt på det, der var i sidste uge Ja Jeg kan ikke huske det sidste uge, men jeg mener, du sagde Det er det 280 jeg ja, det er sådan 270 sidste eller sådan noget. Yes. Det skal sige, at jeg har en liste over lige nu alle, der nogensinde har subscribet, men jeg kan se til højre for deres navn, om de har annulleret deres subscription. Så det vil sige, at hvis jeg ruller ned til 280 nu, og der står, at de har annulleret, så ruller, du så ruller vi op Selvfølgelig. til den nærmeste. Men lad os se, customer nummer 280 har stadigvæk et aktivt abonnement. Det vil sige, at udkommende er stadigvæk en chef. En kæmpe chef. Overvej, hvis det er mig. <laughs> er du medlem? Nej. <laughs> <mig sig> <laughs> oh oh, det er sygt der Du vinder fodbold, tror jeg. H hvor mange har I? 300 eller andet? Nej, det er fordi, at hver gang folk de går ind og indtaster, så hvis de fortryder igen, så tæller den stadig med. Nej, ja, men stadig. Så, men jeg tror, vi har omkring 300 medlemmer. Sygt. Vi har ham her, øh, og det er Mads Munk. Okay. Shout out til ham. Skud til ham. Og det Kæmper. er, faktisk, lige præcis i, det er faktisk lige præcis i går, Oh, han kom øh, den? At han, nej, at han øh, no, fik right. sin job renewed Så der, der kan man sige Heldigt for ham ja, At ja, han jo valgte at blive Prøv at tænke hvis han Legit havde Annulleret den i går Og ja. så sådan Nå en Hvad tier dag, er han? Han, er tier, han tier 1 Selvfølgelig yes. Men tier 4 Vi har lovet Den dag jeg vinder en fodboldtrøje, Så betaler vi af Præcis Det er faktisk sjovt. Så jeg, jeg noterer det lige ned en gang jeg, jeg, ved, jeg ved ikke om I lige har nævnt det Men hvad, hvad koster de forskellige? Hvad de forskellige koster? Ja Tiers Nå 25 for tier 1 Ja hvor du får du bare med, du støtter os, og så er du med mm. i uh, GOS på fodboldtrøjer hver Så er der tier 2, det er 50 kroner, hvor du er også er med automatisk. Mm. Og så er du nu i fremtiden med i GOM sko, og så du, får du link til vores Discord. Tier 3, det er det samme. Trading. Trading, Trading Discord. Bare en hygge Discord. <laughs> uh, tier 3, det er det samme, det er så bare 69 kroner, og så får du early access til podcasten, så når vi er done med optagelser, så ryger den derind. Okay. Og tier 4, det er det hele Altså sjovt, det er faktisk det samme som tier 3, det er bare folk, der vil støtte ekstra, hvor vi sådan arbejder på at finde ekstra ting til dem. Så I kan lige så godt øh, købe et tier 4 medlemskab, venner. I kommer til det på et eller andet tidspunkt alligevel. Præcis. Selvfølgelig. Det selvfølgelig. Det kan være, det kan være at I kan få så, det kan være, at I kan få JK's brugte strømper eller sådan noget. Åh, oh, shit. Det ved jeg ikke, om folk har lyst til. Jeg flækker ikke min strømper på streamen den anden dag. Eller min sokker du Hvordan flækker du din sokker på stream Hvad var, laver du Jeg havde taget dem ud Jeg ved det faktisk ikke Jeg tror okay. jeg skulle vise et eller andet Og så var jeg sådan Damn Og så strak jeg bare ud Og så flækkede flik de bare i to Okay prøv lige at overveje en, øh, en hakket fod mand <laughs> Jeg har virkelig <laughs> også trænet meget fod bety. Altså Jakob han har givet mig Et nyt træningsprogram Det er bare Du skal bare have Neglene skal også trænes ja. Tæerne Foden Det hele Fair enough jeg fik det helt dårligt af at du sagde at neglene skulle trænes jeg ved ikke hvorfor det lød bare sådan det, det lød også lidt forårsager mig bare at de bliver større og større så <laughs> begynder bare at få sådan en sixpack ind i ja. Uh, oh man Nå, Nå, har du tal nummer to derovre uh, det tror jeg sindssygt det tror jeg jeg siger problemet er det er, det er, lidt, det er, det er lidt besværligt at det trække det der, der, træk det der fordi nu skal vi have fundet en vinder der er tier 2, 3 og 4 Ja, Og jeg kan ikke rigtig få den til at vise en liste, der kun viser dem. Men vi prøver. Ah. Ja. 589. Jeg ved ikke, hvordan du kom frem til sådan et tal. <laughs> Nå, det er jo det er fordi, at når folk har resubbet igen, så fortsætter tallet jo. Ja, herop. præcis. Så, så bygger ah. tallet ovenpå. Ja, det er 354. 354. Vi prøver. Og så ellers, den hvis den ikke giver det rigtige, så ruller vi op til... Altså, hvis det, hvis det er en tier 1 af en eller anden grund, fordi dit filter ikke virker... Ja, ruller vi op til, når der står til 2 plus. Så så, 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 vi, ja, så vi runder bare, vi, vi går opad, ja. Vi går op lige, lige, meget hvad? Jeg siger, 354 er ikke på listen, så det vil sige, det har højst sandsynligt været et 25 kroner sub, men den tætteste på, det er 357, okay. som er et resub, og det er tier 2. Okay, Woo. Tier 2 resub. Come on. Det er... Øh... er det en, du kender? oh, nej, er det, er det nej, der står hans navn. Oh. Ej, undskyld. Ej, hvis han legit hedder det. Undskyld. <laughs> Der står, han hedder Mingus. Mingus? Mingus. Mingus. Det må man da godt hedde. Man kan da hedde alting <laughs> nu til dags. Og skal jeg lige expose nogen i yeah. forhold til, hvem der er medlem og sådan noget? Ja. Vi har en lidt... Ja, det er sendt mails ud i går med det der Discord-link. Både en marker fra Grønland, hvilket er sygt nok, for ja. At vi ja. ikke det og fra... Oh, hvad var det? Ham fra... Øh, ham med moren. Thailand, eller for noget. Åh, oh, ja, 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 ja. Jeg kan ikke huske dernede af. Ja. Jeg kan, jeg med mindre, at der var flere personer, der var dernede af, i hvor fanden det var. Det forstår jeg ikke. Jamen, det er en gammel historie. Vi har skrevet en brevkasse ind, hvor han, basically hans mor, er blevet tvunget til bare, til Asien. Det var crazy. Ja, crazy helt år. Og så har han blevet lovet, at kunne komme hjem i år, det kunne han alligevel. Så nu skal han bruge et år mere, eller noget, for at kunne komme tilbage. Okay. Så. han er han blevet medlem? Sindssygt. Ja, det var fucking ja Ja. Legend. Nå, okay. undskyld, Mingus, hvis du oprigtigt hedder det. Jeg stod det bare og tænkte først, at det er en eller anden, der har skrevet joke-navn. Men okay, du men... kan jo trøste dig med, at du lige har vundet et par gratis sneakers. Det er da det er langt fra det mærkeligste navn, jeg nogensinde har. Jeg vil også vide. sige, jeg forventede, du sagde noget meget, meget Ja, før. det havde jeg også. Men det var ikke okay. Jeg havde engang okay. en geo... Oh, det, var, det var sammen med Dalle, faktisk. Oh, oh, yeah. uh, så jeg tror, det har været noget af dit ur eller sådan noget. Han hed sådan... <laughs> Hans navn var sådan Bjørnestjerne. <laughs> bjørnestjerne? What the fuck? <laughs> det var sådan... Okay, right. sygt nok. Så er du virkelig, virkelig different. Sygt nok. Men ja, yeah. sådan det jo. Nå, men øh, jeg kan faktisk åh, lige holde at afsløre, at jeg uh, har med Mingus her. Faktisk også et uh, resub. Oh, wow. Så, so, så so det, det, er to resubs, så det kan betale sig. Tydeligvis. kan man jo sige. Så, mm -hmm. så so, so shout, out, shout out til jer begge to. I får selvfølgelig mail yeah. fra os. Det der Om. med med build, det må du lige... Jeg ved ikke, hvad jeg skal... Der. Det var bare, og, at sende mails ja, ud. De oplysninger, du får, skal vi bare sende til Dingo. Og så, Jamen, så er får det han helt sikkert den anden til at stå på det. Helt sikkert. <laughs> Nå, no, nice. Tillykke til jer. Og lad os øh, med det komme videre. Tillykke, ja. tillykke. Og tillykke. Og igen, tusind tak. Og velkommen ombord til Street Bell. Øhm, med det, så har vi øh, noget fodbold Fordi der har været... Altså, der er sket en masse den her uge, kampen. Der har været Champions League. Diverse. Men jeg tænker, at vi starter med The Elephant in the Room. Ja. Ballon d'Or ceremonien. Ja, yes, jo stadig i går. Og, Tror du ja. min Tottenham? Tottenham? Ja. Hvad har de gjort? Hvad? Hvad har de gjort? De ligger bare nummer et. Nå, det er, det rigtigt. Er det mener er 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 elefanten i så med eller hvad er det? Der, ja. Nå, no, ligesom på den måde. <laughs> nej, nej, nej. Ej, det, lige nu, det, det er folk, som ligesom snakker mest om. Det er godt klart, hvis der var en elefant i den her rum, som man snakker lidt om, hvorfor der er der en elefant i den her rum? Ja, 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 ja. Ja, Messi. Ja. Det, det er det, folk <laughs> snakker om. <laughs> yes. Lionel Messi, han vinder Ballon d'Or. Yes. Og der er det korte spørgsmål jo, om det er fortjent eller ej. Mm. Din prediction sidste år var Messi, han skulle vinde Ballon d'Or. Der er du bare stolt af, tænker jeg. Mega salt. Ja. Også fordi jeg havde glemt, at jeg havde sagt det. <laughs> ja, det havde jeg også. Så, så det Hvordan var, kan han her... allerede predict det sidste år? Det vil jeg gerne høre. Det er fordi efter, efter sidste år, hmm? at eller det var udgivet, at hvem var det, der vandt sidste år? Var det Benzema? Ja, sikkert. Da, hvem end det var, de havde vundet. Det var der, hvor Messi ikke engang var nomineret jo. Ja. Ja, det var i hvert fald i top 30. Mm. Og så var det, vi snakkede bare om, hvem vi troede ville vinde næste år. Ja. Og de var selvfølgelig inde på i Holland og sådan noget der. Alle en god bud. Mm. Øh, men jeg sagde bare, at jamen, jeg tror, Argentina vinder VM, og derfor vinder Messi Ballon d'Or. Det er godt det skulle godt. Øh, det skulle så godt han fik så lidt TikTok edit der. Præcis. Det var fyren der, der gjorde det. Ja, så, var så, pindche, ja, det var den, der kom ud i går? Ja, ja. det ja. ja, så godt. Så øhm, jeg er tilfreds. Og hvis jeg er så med, at han vandt, well, Okay, du er tilfreds med, at han vandt. Jeg synes, det er fair. Okay. Det er sådan lidt, prøv at høre. Du skal ikke sige, at han har fortjent det, for det er sidste gang. Nå, nej, nej, nej. Det er ikke et argument, jeg vil nej, nej, høre nej, på. det synes jeg heller ikke. Okay, okay. det synes jeg også er dumt. Men, men to be fan, når der kommer til Ballon d'Or, så er alle argumenter følger jeg virker. Nej. Fordi det, det, er nogle dumme ting, der ofte kommer op. Ja, den er bare svær. Den vil altid være svær. Ja, og jeg er der heller ikke. Jeg tror, jeg er på et punkt, hvor ligegyldigt hvem er Messi eller Holland, der har vundet, så har sagt færre. Jeg ja. føler, at begge du har en god case for det. Ja, det er modet at sige. Ja. altså ja. det er, Nej, ikke, ikke at sige det, men sådan, lige meget hvad Ballon lige nu er bare måde jeg snakker om. Ja. Fordi, fuck, hvor er der meget beef omkring det hele. Det er der. Ja, altså, det er jo helt vildt. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er Messi. Det men folk er ikke nok nok, Også fordi mange Ronaldo-fans har lavet den der med, så har de taget Hollands parti. Mm. Fordi det er sådan deres måde at, okay, så, så længe vinder Messi. Væk, så længe Messi ikke vinder. Yes, ja. lige præcis. Nå, men hvad siger du? Åh, oh, jamen, det kommer jo fuldstændig an på hvem man synes, der skal vinde. Fordi sådan rent historisk, så betyder VM bare meget. Ja. Og så må man jo bare sige, at Messi var den bedste spiller under VM. Fær nok. Men altså, kigger man på klubplan, så er det, jo ikke sådan, det er jo ikke imponerende at være den anden bedste spiller i PSG, og så tage til USA. Det må vi jo bare sige. Det er det ikke. Øhm, og Holland, der er jo mange, der siger, Holland kan ikke vinde Ballon d'Or, fordi Ballon d'Or er verdens bedste fodboldspiller. Det er Holland ikke. Mm. Han er verdens bedste målscorer, men han bliver aldrig verdens bedste fodboldspiller. Så hvor er vi så henne? Så er vi nede på Kylian Mbappé, der bliver nummer tre. Det er i hvert fald ifølge mig ham, der er verdens, ja, han børste, er verdens bedste fodbold, Men han skal jo ikke vinde Ballon d'Or heller. Nej, det er det. Så altså, jeg tænker også fair nok, fordi at det er et VM-år. Ja. Øhm, yeah så kunne nogle af de andre jo bare have vundet lidt. <laughs> men jeg synes, VM betyder så meget, at det er faktisk imponerende, at Håland, han bliver nummer to, når han slet ikke var med til VM. Ja, det er meget imponerende. Øhm, og, men noget af det mest, jeg ved ikke, om jeg læste noget af det mest skøre ved den her Ballon d'Or, det er, at de jo ikke rigtig selv kan finde ud af, hvad fanden de laver. Fordi så I Emiliano Martinez, han blev kåret til den bedste ja. målmand. Ja, han blev ja. nummer 15 eller sådan noget. Men han var kun den tredje bedste målmand. Sådan, har det, ja. det sådan er det altid. Jeg jeg. Jeg. Men hvorfor er det så sådan? Ja, det, det, er decideret det giver ja. ingen mening. Det giver ja, det absolut det ingen mening. Nej, øhm, og så ellers, jeg kan ikke engang sådan helt husk top 10, men altså, må man bare sige Messi oven på VM, og så Håland Mbappé. Det er jo nok den rigtige top 3, vil jeg sige. Det synes jeg også. Ja. Helt enig. Det er svært at komme ud om, så vil jeg så sige, åh, jeg kan ikke huske, om det Jeg tror, det var KDB 4, Råd 5. Så Champions League spiller jo selvfølgelig også en stor ja, rolle. Ja, ja. Ja. Og det er også tre spillere, igen, the, the triple for den tages skyld, men mm. har gjort en kæmpe indtryk, og været en del af deres holdsucces. Ja. Æh, hvad der så ligger lidt længere ned ad listen, vi kan eventuelt komme lidt tilbage til, til Messi, men det kunne jo være sjovt at se, for jeg kan faktisk ikke huske hele, jeg har så 30 her hvis Vi, vi, skal, nok også 30? Lige, okay, vi skal nok lige nævne, uh, det kunne jeg i hvert fald godt, fordi jeg så nogen skrive det på nogle forskellige streams i går. Man skal ikke rigtig tro på alt, hvad man læser på nettet, fordi at der var lavet et fake-billede af, at Ronaldo han var blevet nummer 738. Yeah. <tryk> <Så> og <noget tryk> det er der åbenbart mange, der tror på, men der er altså kun 30, der yeah. bliver uh, rangeret yeah. til Ballon d'Or. Så Prøv Fuldstændig, ja. Der skal man måske lige slappe af. Han gør det faktisk stadig godt i forhold til antallet og sådan noget. Det må man gøre. Men... Jeg kan bare gennemgå den. Ja, 30. Ruben Dias. Det er også helt sygt. Hvordan han er så langt nede. Det er også vildt, men, han har det med sig. Det synes jeg er fortjent. 29. Martin Nødegaard. Han er ikke 28? Ifølge den her 29. er det dobbelt 29, ikke? Ja, det er delt 28. Ja. Med, med Colomoni. Nå, ja. Hvordan? Det er også... det, er sådan... Hvor, hvor, han, start, han startede ikke engang inden yeah. for Frankrig i, i nogle af kampene til VM. Nej. Og ja, ja, så var han da god i Frankfurt, men øh, hvad så? Er Jobbe nummer 26, <laughs> eller hvad? Han var også okay i Frankfurt. <laughs> ja. Nå, det ved jeg sgu ikke. Øh, den er skør. Ja, det ja. der, det man, synes jeg er lidt Men lige navn så... hernede, de skulle jo fyldt ud med et eller andet. Ja, ja. Det er også lidt, at der kommer nogen her, hvor man er sådan lidt, okay, I guess, de har et okay år, men jeg håber, det var. Men Martin Nødgaard synes jeg også, man kan forsvare, mm. i hvert fald rangere. Og så er der også en sjov en her, Nicolo Barella, som også var... Champions League finale. Top 30 ja. sidste år. Vinder ja. Serie. Nej. Gør det ikke det? Han gjorde Napoli. Det er rigtigt, ja. Præcis. Jeg synes jo, han er en dygtig spiller, men jeg ser at jeg overhovedet ikke der nok til, at jeg overhovedet kan ikke tale meget om. han er deres bedste. Altså sammen med Lautaro, de to, de carrier holdet, men... Ja. Men igen, en anden plads i Champions League, det er jo flot, men det er nok fodbold og de vinder ikke engang den hjemlige liga. Ja. Og Italien var ikke med til VM, vel? Nej, nej. nej, nej. nej. Så jeg synes godt, han kunne være. Jeg ved ikke, om jeg synes, at han er den 26. bedste spiller ja. i verden. Nej, han er en god spiller. Men der kommer ja. også til, sikkert til at mangle navn på den her liste, hvor man ja. tænker, okay. Jeg ved, jeg, ved ikke, om Neymar er der. Det ved sgu ikke. No, han det, kan er kan det, det, kan, vi komme ind på i hvert fald. Vi kan fortsætte. Uh, vi har Jamal Musiala. Ja. Fint dog i, uh, Imponerende. i Bayern. Og nummer 25, uh, Guardiola. Ikke også et godt VM, ja. men det var mere sådan en gennembrud for ham. Jeg tror ja. ikke, folk vidste, hvor god han egentlig var. Og så gjorde han ting, hvor man tænker, hold da kæft, han er god, og kan blive endnu bedre. Men lidt skør. Men over Dias? Ja, og så, det er altså, også... det er jo på he hele hans, øh, som, er, som, er, i Leipzig, ikke? Ja, der er intet City. Der er intet nej. intet City. Nej, nej, nej. Og han de blev nummer hvad? Tre eller 4? Det var ikke ret de godt. Vandt, vandt heller ikke den pokalturnering, tror jeg. Jo, det kan faktisk godt Jeg, være, jeg tror faktisk næsten ikke, jo, ja. kan ikke det? Ja. ja. Men det er stadigvæk. Ja. Vil han over Dias? Ja, det, det, er helt sindssygt. Jeg forstår jeg ikke, at nogen mening. men vi hopper videre til til 24 på Osaka, The Star ja. Boy. Ja. Fair play. Når 23, som der er man nødt nød til lige at sige, det er isoleret set fra øh, for sidste sæson, Andre Onana. Mm. Igen Champions League. Yeah. Sammen samme som ja, ja. Øh, Barilla, jo. Ja, det er det. Det er det. Så, øh, så jeg synes ikke, det, er synes at han får en rangering. Ja. Øh, 22, Kim Min-Jae. vinder øh, selvfølgelig SA med Napoli. Mm. Gennembrudssæson for, for, ham. Skiftet til Bayern. Så har vi nummer 21, Antoine Griezmann det er lavt. Jeg har set mange være uh, han ligger så lavt, jo. når egentlig og han egentlig har han er, så godt år. Også fordi den ble, begynder den ikke lige pludselig at spille sådan en CM fra Frankrig. Øh, okay, det kan han også. Ja. Han er virkelig, virkelig bare han en god Han kan mange ting, han er en god det er Så når jeg hører titlen, verdens bedste fodboldspiller, og så hører en nummer 21, der er sådan, okay. Ja. Det giver ikke mening i mit hoved. Når jeg hører, at Griezmann aldrig har vundet den spanske liga, så tænker jeg, ah, okay. <laughs> det er med <laughs> sjovt. det er sindssygt. Ja også fordi han skifter jo bare imellem med Barcelona og Atletico yeah. hele tiden. Men Hold lidt for dårligt timet. Yeah. Ja. 100 procent. <laughs> Virkelig uheldig karriere. Ja. Vi kommer ind til 20, Lautaro Martinez. Ja. Igen ændrer Champions League finale. Det har spillet en kæmpe mm. rolle. kan VM vinder. det, ja. selvfølgelig. Det har vi faktisk lige glemt, Ja, det, er det Så har vi nummer 19, Harry Kane. Ja. Vi skal arrangeres. Det kan man også godt gå med til. Det, er det er vist meget før. nummer 18, Jude Bellingham. Yeah. Han havde nok været højere, hvis uh, Dortmund ah. havde vundet mesterskabet. De skulle nok ikke lige have smidt, med det Køln eller sådan noget. De, ja, det var ikke et noget eller andet dumt. Ja. Ja. Det, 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 spiller en rolle, du skal vinde ting. Det gjorde han ikke. Hvad blev England til VM? Kom de? de tabte jo til Frankrig. Ja, der kæmper en straffe, det var simpelthen Ja, ja. ja præcis. Mm. Men det var ikke engang, fordi Belling, altså, jeg vil næsten er det ikke lidt højt? Synes du? I forhold til det, han, han var ikke egentlig... god i Dortmund. Nå, ja, men i forhold til det, som Ballon d'Or betyder. Ja. Mm. Yeah. Altså, han ja, har jo så noget. ikke vundet nogen trofæer overhovedet Så i forhold til, hvordan de rangerer den, ja. de, de bedste fodboldspillere, der er, igen, synes jeg ikke, at han har skulle være der Men det er sjovt, at det de, de virker som om, lige når man kigger på hele top 30 Så er det bare lidt en blanding ja. Der skal være nogen, der har vundet nogle trofæer Og så skal ja. der være nogen, der er gode fodboldspillere Nogen, der ja. sådan har været lidt op og vende, haft et hype i løbet af året Ja, ja, fint Så smider vi dem lidt tilfældigt det, ja. Jamen det, er det. Også lidt, Hvor meget de prioriterer Ja. Men det er jo det er svært, jo, ikke at, ikke at øh, være med på hypen lige i dag. Ja, men stemmerne øh, er jo... Med Jude. <laughs> stemmerne er vel tre måneder gammel ja, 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 ja. Det er jo også det, jeg tænker, så det er ikke engang, fordi han har fået det boost Ej, Overhovedet fra ikke. Men hold da op, han er vild lige nu. bliver interessant at se, God. hvad han kan... Han, han kunne godt vinde den næste år. Ja, det, det, man kunne det kunne han godt, ja. Men han vandt jo så det der Koba -trofé ja. Ja, talent. Ja. Og Aarhus Ja. Men må jeg lige spørge, er det, er det bare en ny version af Golden Boy, eller hvad? Men de har jo delt det op nu. Nå. Ja, jeg forstår det heller ikke for Fordi helt. normalt, der ja, lå ja. det her show jo i januar, gjorde det ikke det? Jo. Jo, og nu men der var det jo sammen med FIFA. Ja, så, så nu går jeg ud fra, at FIFA stadig har Golden Boy måske. No. Det er jeg ikke sikker på. Jeg skal ikke gøre mig klog på det overhovedet, jeg har ikke nogen af, men så meget det, ja. går jeg heller ikke op i det. Øhm, men videre til en spiller, jeg synes fortjener at blive arrangeret, uh, Kvartas Kelia fra Napoli. isoleret set, hans sæson, sidste mm. sæson, Vinder også øh, øh, CA. Ja, ja. Igen, hvis vi tænker på, hvordan de arrangerer de her spillere, så synes jeg, det for mig, om han lige burde ligge helt op på nummer 17, jeg synes, det er no-brainer, han skal ligge på listen i hvert fald. Ja. Er det god? Ja. ja det men, kan være god, men vil man ikke have, nu ved jeg ikke, om han er der, Ossimene, men, men han, har man ikke ham højere? Han, ja, han, han, også. han, er, han er også han kommer listen, til. Okay, okay, det er også, han, han er. er ja, det, noget, det, det håber, så kan jeg, jeg godt leve med det. Ja, det vil jeg sige Og så faktisk den, øh, den første her fra Saudi, nummer 16, Benzema, er på listen. Ja, spillet han. Vil han hele sidste år i Real med det? Ja, ja. Det har han jo så, ja. Og, og VM også. Og han var med til VM ja. også, ja. Mm. Finalplads der. Han har så heller ikke vundet noget. Vandt, real vandt ikke noget sidste år, vel? Fordi bare så vandt ligaen. Gjorde de? Ikke? Jo. Og, hvad, og City vandt Champions League. Så det ved jeg men, han, ikke. Ja, han har nok bare stadig han gjort han, det had, okay. Men... Jamen havde han ikke en lille, sådan et lille downfall allerede sidste år? om der står nogle stats om ham her faktisk. Ja. At han havde, de skriver i hvert fald selv det goal.com det her. De skriver, at han havde sådan lidt en underpar season øh, for Real Madrid. Men fik alligevel 19 mål i 24 La Liga start, altså starts. Øh, og scorede til et imod Barcelona i Copa del Rey semifinalen. Det kan være, at de har vundet Copa del Rey. det, Æ, det er. Selvfølgelig kan selvfølgelig godt være. Nå, ja, ja, fair nok, fair nok. Det er også vildt, hvis, altså hvis vinderen fra forrige år bare ryger helt ud. <laughs> ja, det det nok kunne nok man jo sådan godt sådan antage, at Messi han gør til næste år. Snilt, det går jeg ud fra. Det var jo det, han gjorde året før. Han vandt jo i 2021, er vi ikke enige om det? Øh. Hvor, hvor man sagde, at Lewandowski blev rubbt. Oh, ja. Og så var han jo. Var ikke engang arrangeret i 2022. det han blev robbed. Det var der, hvor de ikke afholdt den. Nå, det var sådan men det var da ikke da han blev robbed. Blev Lewandowski ikke robbed, fordi de ikke afholdt den? Ikke fordi det var en anden, der vandt? Jeg mener faktisk, at folk sagde, at han både blev robbed, fordi det ikke blev overholdt i 2020, men så mener de også, at han blev røbt i 21. Ah, for der ja, var ja. de sådan, okay, så giv den til ham der. Ah, og så fik Messi den. Lille charity. Ja, ja. Der. <laughs> og så 22 var det så der, Messi ikke var arrangeret overhovedet. Okay. Nu vender han den igen. Det, sådan, no. det, går lidt op og ned for... Ja, han er god vand over Messi. <laughs> ja, åbenbart. Æ, nummer 15. Emiliano Martinez. Der var den jo det skal de stoppe med. Det er ja, helt skørt. Det, det, der. det, det altså, synes jeg er godt klar over den redning der, den, altså på Colomarani. Ja, ja. Den, prøv, hvis, du hvis det var omvendt, så kunne Martin ikke have lagt til op 10, og Martin er yeah. ikke været på listen. Okay. Og du, du know, det, er jo netop det, hvor, marginal egentlig, altså hvor, meget marginal kan betyde i fodbold. Yeah. For laver han ikke den redning der, så er han jo slet ikke i samme. Han lavede to selvmål bare i 2023. Forresten. Jeg er klar, imponerende det er for en målmand. Okay. Nå 14, Ilkay Gündogan. Men at trail med City. Fair nok. Ja, yeah, han er sablet i ja. mange store kampe. Uh, så I det der med, at City blev kåret til årets klub? Uh, og så... Næh det jeg ved ikke, hvor jeg så det hen, men folk skrev, at det var en sjov historie. Fordi så alle de cityspillere spillere der var der, de gik op, og så blev der filmet ind på Gøndogan som bare har været kaptajn for dem sidste år, og han sad bare dernede. Nede bare sådan Det er min pris. Oh, wow, okay. Jeg, jeg hvordan de præsenterede Jude, og sådan, han skruede også lidt to mål i klassiker den her weekend. Pano på sig af Det var fandme godt. ja, fair. han var god. Videre til, andre, for Tyskland. Videre til andre sjove Målmands målmandsrangeringer. og noget, der igen viser, hvor meget VM betyder. nu. Nummer 13. Hvad? Jeg troede, Martinus var højst. Men ja. bono! Det var det, jeg siger. Der er to over, ja. uh, Martinus, ja. vandt, yeah, ja, over keeper over Martinus. Nå for Selvom Martinus vandt. Ja, selvom han vandt. Ja, hvad den Men hedder. igen, var Allison overhovedet top 10? <laughs> Nej, det var han ikke. Så altså, altså, er det jo helt håbløst, at Allison ikke bare får den pris. Han er ikke, ikke, engang i top 10 sidste år, åbenbart. Nej. Det giver ingen mening. Ja, okay, det der, der er det også til grin. Jeg vil ellers vore på at påstå, at måske var den største grund til, at Liverpool var sådan lidt med i kampen yeah. om top 4. Det kan der altså ikke nogen tvivl Åh Overhovedet. var ja. 13 så, eller hvad? nummer <laughs> 12. ja. Nummer 12 <laughs> ja. er Lewandowski. Ja, fair. Ja, okay. Ja, ikke så meget kommer altså til kommer der. Og så kommer Nej, nu kommer Salah. Ja, nummer 11 er Mohamed Salah. <laughs> ja. Fair nok. Oven på sidste år måske. Han, ja. han, er højere næste år, det skal han være. Det han spiller jo ikke godt lige nu. Synes du ikke? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at han er virkelig, virkelig dårlig. Han scorer mål. Ja, ja, det er rigtigt. <laughs> men er sådan, hvor imponerende, hvor usynlig, jeg synes, at han er i de her kampe. Han skåret scorer et og så scorer han lige på en kontra til sidst. Ja. Skaber ikke rigtig det store. Hvis Luis Dias mål havde talt mod Tottenham, så havde han lavet mål eller sidst i 16 ja. Premier League kamp i træk. Men ja. jeg lægger mærke til, for eksempel, fordi jeg har altid været sådan meget hård ved Salah. Ja, også han. fordi jeg også synes, at han er usynlig ja. tit. Men jeg synes bare lige nu, at han er så kampafgørende. den virkelig. her weekend. Han scorer jo i slutningen af kampen. Ja. Men det er altså også ham, der laver hockey sidst på de to første mål. Ja. Jeg ved godt, det tæller man ikke, men han, han er bare med i meget. Jeg tror, jeg bare jeg er imponeret, når jeg ser Liverpool med sådan... sådan så er der sådan en som slag. Der ja. overalt, alt, og så får han også lige pludselig to sidst. Ja. Så er det Darwin. Skaber 40 chancer på en kamp. Brænder mm. så de fleste af dem. Men det er bare Salah, han er der bare helt hver kamp. Ja, ja. han er der lige... og altså, han brænder heller ikke de chancer, han også får. Ja, han bidrager lige... Kom lige en base eller sådan noget. Så. Ja. Og stats oh, er god at have. Jeg ja. synes jeg, ikke, han spiller vildt really godt. Jamen, jeg synes jo, jeg synes, han er mere sådan... Han plejer fra starten af sæsonen at være sådan mere usynlig, end han har været nu, synes jeg. Det er et godt tegn, fordi han bliver bedre og bedre i løbet af sæsonen. Ja, kommer lidt efter gangen. Gør, gør det det, Jo? Ja, det gør det. Nej. Ja. ja nu har jeg ikke man det længere at bekymre mig kan. kan ikke, jeg man fra til det. Nej, ja, forstår jeg godt. No. Så er vi i top vi... 10. Det der lige med humør. Ja, sorry. <laughs> ja, vi er bringing top 10. Nummer 10, det er Luka Modric. Ja. Han har egentlig begyndt at blive lidt mere Rotation også, ja, har jeg mig han ikke til. Er man ikke Ja, han er han så op i alderen. Jeg tror også på tid. Ja, det er lidt ligesom LeBron. Men man, no, man, man er ældre ja. end Rooney. Uff, ja. Det kan jeg faktisk slet ikke lige fortælle, at jeg ikke i hovedet. What the fuck? Okay, sygt nok. Æ, nummer 9, Bernardo Silva. Baller. Ja. Dygtig spiller. En af deres bedste. Triple vinder. Præcis. Det giver lidt sig selv. Og så kommer den. Nummer 8. Victor Osiman. Ja, okay. Ja, okay. Ja. Den synes jeg er helt fair. Det er ja. også bare historien med Napolis første mesterskab i hvor lang tid? Jeg kan du ikke engang huske år eller sådan Sygt mange Ej, år. Og topscorer. Måske i verdens... Altså, Harry Kane, Lewandowski, der er andre gode, men måske i verdens bedste angriber. hvert ja. fald, han det. er jo af. Han er sindssyg. Ja, den synes jeg ikke, der kan være så meget at om der. Og så har vi nummer syv, uh, Julian Alvarez. Og hvis man bare tænker rent trofæer... Jeg skulle faktisk lige til at sige, oh, ja. vildt hvis han ikke er i top 30, men ja. jeg synes, altså, det er for højt. Det er alt for højt, men han har kæft, hvor har han vundet Han har jo vundet The det The Triple Plus VM. Ja, ja, samme sæson. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt ja. at tænke på. Respekt for det. Ja. Men, Og har, det, er højt, det er højt sat, ja. men han har jo trods alt været en del af... af ja, det har han da. Det har af, altså, han. Holden, han har ikke bare været sådan en fringe-spiller, han har spillet en del kamp fra start også. Det bliver den her sæson har han en større rolle. Ja, ikke ja. også? Ja, ja. men langt større. Præcis. Men han har da han har været en del af det. Det var, jeg synes, alt ja. var også god under VM. Det var han. Det var han. Jeg vil stadig sige, alt over top 12 er ja. ja, Det var også derfor, vildt. jeg lige, jeg lige sad med tanken. Sygt nok, at det ikke er på, men det var fordi, jeg regnede ikke med, at han var så højt. Ah, nej, men der kommer han sgu lige på en, på en plads. Det Simpelthen. er lidt vildt. Mm -hmm. Nummer 6, Vinicius Junior. Åh ja, sgu da. 20 mål og, øh, og 20 assist for øh, land og klub sidste sæson. Men der er vi igen over i den der... Vinicius er så højt op, fordi han er... Fordi... På grund af, hvor han god en fodbold... Ja, nemlig, nemlig fordi han er, netop han er fordi så han ja. har ja. igen ikke vundet... Måske i Copa del Rey, men ellers har han jo ikke vundet noget. Men det er også Du kan heller ikke bare fjerne folk helt, der også er gode Nej. til fodbold. Mm -hmm. Han har... også der han er gode tal. Til også i det mindste bakker man ja. en smule op. Det er Synes ja. jeg også, han er ja. en, det det en af de bedste. bedste. Altså, det er sådan... Jeg, jeg, jeg vil jo gerne snak om den pris, der hedder hvem er bedst til at spille fodbold. Og der er Vinicius, han er højt oppe på min ja, liste i hvert Det verden. er det mere så, så han har, han har, han har fået den på den, men jeg, jeg, synes, det er fair. Ja. Og så har vi så top 5. Nummer 5, Rodri. Ja, jeg kan godt lide det. Ikke så meget rafler om. Jeg kan godt lide det rent faktisk give credit. Han har valgt den første sekser. Tæt på, ja. Der vil ikke øh, være andre. Ja, ikke så vidt, jeg lige kan hmm. huske af. Nå, øh, jeg, jeg må må hele hele listen. Var bare på listen. Ja ja, listen ja. ja. ja, fordi vi har haft medvægningsspillere som Gündogan og Modric, men, men, Rodri er den første sådan true, uh, true six. Six. Ja. Ja, fair. Øhm, jeg synes, det er helt, det er helt, helt i orden, han får mm. den arrangering. Og vi fortsætter City-tema nummer 4, Kevin De Bruyne. Ja, yeah, igen. Kan. Helt færre. Helt fair. Og så har vi så top 3, som vi er inde på. Mbappé, Haaland, Messi. Ja, og det er også... Det siger også, som sagt, det der med, noget, du også nævnte, hvor god Haaland har været. For de to andre har bare været så vilde til VM. Mm. Og, ja. altså, og har stadig talt ved siden af til at bakke det op. Altså Messi, ja, det var man of the match. Ja, alle kan... Det der billede med ham, der står med den der pokal der. Yeah. <laughs> det, det var hver dag der kom et ved. billede af. Ja, ja. Han var jo sindssyg til VM ja. Ja. Så var bare der, der straffespark blandt, Men hvis man også ser kampene ja. Det er det så at Du Messi var overalt yes. mm. Det var 90 min hver gang Også i finalen Ja altså, Det var 120 min han var der ja. Æh, Så Jeg synes altså hans VM Det skal anerkendes Fordi VM er hver fjerde år Og det er Jeg, jeg er ligeglad med Og det er første gang han vinder det Det spiller ingen rolle for mig Nej. Jeg synes bare at Måden han var på til VM mm. Og så var han også stadig god Altså i både i, i, Champions League jeg tror, han får igen over et mål og assist per kamp. Og i samme ligaen, så tror jeg, han går 32. Jeg tror, han går 16-16 i 32 kamp. Ja. Så statsen har jo egentlig været der. Øh, hvor Holland stats tilfældigvis bare har været endnu bedre. Fuck, <laughs> men så ikke har det her, øh, det her VM. Og så vil jeg også lige sige noget, jeg tror, der har spillet en rolle. Og det gør det måske også for mig. Nu har jeg så ikke stemt. De spurgte mig ikke lige. Hvad? Øh, men jeg vil gerne høre, tror I, at det har spillet en rolle, at Håland ikke har gjort noget i nogle af finalerne. Eller? Ja, det kunne det godt. Fordi, altså, ikke community shield, whatever, det er jo lige, det lige, lige nu, der er han jo sådan, øh... det eneste, man slander ham lidt for, det er nemlig, at han ikke scorer nok mål i de helt store kampe. Ja. Mm. Men, var... men i sådan en Ballon d'Or-afstemning, det burde jo egentlig være ligegyldigt, hvis han 12 vinder. Det skulle man jo tro. Ja. Men hvis man kigger, lad os bare, for eksempel Champions League, som ja. spiller så stor en rolle, der er ingen mål i semifinalen nummer 1, der er ingen mål i semifinalen nummer 2, og der er ingen mål i finalen. Ja. De tre sidste kampe, ja. øh, hvor man tænker, der skulle verdens bedste fodboldspiller vel steppe op. Mm. Og han var der han var der ikke. De okay. vinder. De spiller 1-1 og vinder 4-0 mod Real Madrid. Og vinder finalen sådan okay komfortabelt. Ja. Det er jo også fru. derfor, at jeg aldrig synes, man kan sige, at Holland er verdens bedste fodboldspiller. Fordi for at han skal være god, så kræver det, at de andre også er gode. Ja, han, ja, kommer af, han, han afgør ikke kampen selv, ligesom Mbappe eller Messi mm. kan gøre. Men det er klart, at han er verdens bedste målscorer, og City var tilfældigvis alt for gode sidste ja. år. Så. 52 mål i sidste sæson en ja. Holland, så altså, det, det taler lidt for sig selv, kan man ja. sige. Men Det jeg, er vildt. Jeg, jeg er fuldstændig enig i, i din pointe, Fordi i 2018, der lavede Messi 55 og blev nummer 5, men der snakkede man... Du snakkede om det, men det var ikke lige så meget som nu, at Holland ikke vandt. Nej, nej. Øh, så jeg, jeg, jeg går ud fra det, fordi det er Messi. Ja. Øh, og det hader man. Ja. Øh, men jeg synes bare, at se ham spille... Når han så ovenikøbet har den her i forhold til Ballon d'Or, mm. han har den her VM, så synes jeg skulle det er fair i forhold til Jeg synes også, at Mbappe er den bedste fodboldspiller i hele verden. Men ja. du kan jo ikke forsvare, at han skulle have den. Og hvis de har vundet VM, så har han også fået den. Og det er det jo nemlig det. Vinder de VM, så får han ja. Det havde været Straight den største up. masterclass i fodboldens historie, hvis Frankrig havde vundet den finale der. Den, kamp, den kamp Mbappe spiller i finalen. Ja det, det det er var jo, vanvittigt, synes ja, det var vanvittigt, synes jeg. Det var next level. Han har det selvfølgelig, ligesom alle andre offensive spillere, men lige at have nogle momenter, hvor han falder lidt ud, men hver gang han er på bolden. Så, er så, er han, så du rejste Skru. dig nærmest op, når ja. han havde bolden. Ja, Præcis. og den der sekvens, han har, er det i forlænget spilletid, tror jeg, hvor han øh, sætter afdribler, Romero, Fiamman, eller... Nøj! Altså. Ja. Der var jeg ved at skrige, skrige i bukserne, <laughs> øh, hvis man overhovedet kan sige det. Skrig i bukserne. <laughs> Som, jeg er så fan af den der franske ninjatøl, der render rundt ja, derovre. Jeg håber god. bare, vi får lov til at se ham. I Premier League på det program, er, ja, ikke. Men, øh, men han nok ikke. Det, det bliver Dårlig. helt sikkert, City. Og så sidder vi her. Nej, ah, det ønskede vi ikke. <laughs> <laughs> det bliver Real Madrid. Jeg Tror du det? Ja, det, det tror jeg. Er. Og når han skifter til Real Madrid, sæsonen han skifter til Real Madrid, så er der Ballon d'Or. Så ved jeg på et selvfød. Ja, værsgo. True. Så. Helt enig. Også fordi lige nu, han må også selv ind til PSG, de bliver jo dårligere og dårligere. Ja. Yeah. Altså dem de henter, de slår jo ikke til. Nej. Sådan... Hvad? har Kolomani scoret, siden han kom til PSG? Nej, den ballet har vel... Nej, det blev annulleret. Og hvad med ham? Øh... Gonzalo Ramos. Ramos? Oh ja, det var også 80 millioner. Ja. Og ja, som stor, sagt, det, den ballet mål i Champions League blev annulleret. Ja. Så, så han er på 0 0. Man, må, man kan... Jeg håber ikke, han bliver der så lang tid nu. Nej. Dembélé. Det håber jeg da ikke. Men øh, det var vores lille Ballon d'Or. Det var ikke så meget debat, fordi... Jeg tror også... Vi er også meget fornuftige. Der er ingen af ja. os, Fornemmer, fornemmer jeg i hvert fald, der holder med Messi eller Ronaldo Præcis, Nej, det er det, det, er det. Så, Og jeg tror bare, jeg går ikke nok op i det Fordi Ballon d'Or er sådan lidt mærkeligt ja. Altså igen ja. med Cannavaro De vender VM, mm. så han den bedste mm. øh, Og yeah. ja, er det Modric, altså. der Modric, der vandt der hvor ja. de blev nummer to bare. Ja, det var ja. også på VM-hypen ja. Så ja, det blev Chris Mann vel også tre Ja Men Ronaldo, Ronaldo vandt, ja. og så Messi fem I, uh, I 18. 18 Helt Helt et eller andet skørt i hvert fald og så skulle Van Dijk selvfølgelig vundet i 19, ikke? det, synes jeg jo. Hvis du siger det 18, det, død, det jeg, var ja. sagde, 18 død, der Modric fandt jo. Ja. Eller andet år. Nå, okay, godt. Har I godt hørt, hvor tæt på at han var på at vinde? Ja, var det sådan 8 point? O 8, point. Ja, men han, han fik os. 10 førstepladser mere end Messi. Hvad snakker I om? Det over, hvor fandt uh, Van Dijk blev nummer 2. Oh shit. Han fik jo 10 førstepladser mere end Messi. Men Messi har bare fået en masse fucking tredjepladser. plads. Det er lidt Ja. Yeah. Så er det det. Okay, ufortjent Messi vandt faktisk nu, at tænke ja. Ronaldo er clear. Ronaldo clear. Any day. Come on. My god. Nå, ja, det var Ballon d'Or for i år. Så skal vi faktisk bare snakke om Premier League. Det skal vi da. Så, jeg havde ikke jeg havde en indslag. Der var også en Champions League. Jeg vil gerne lige bække ham, der er den 17. får PSG op. Om det er Emery der. Ser Emmeri. Fuck, han bolede. Uh, men vi har faktisk meget sjældent fokus på, på Champions League her. Det sådan, det sådan. Den har mistet, føler også, at den har mistet sin, sin charme. Champions League? Mm. For mig er Champions League er også først relevant, når vi kommer til et knockout kampe. Hvad med dig i forhold til, du har også nostalgi der? altså i år for eksempel, der er jeg jo slet ikke, fordi Liverpool ikke er med. så er jeg specielt lige nu, altså jeg kommer selvfølgelig, som Krauser også siger, til at se de yeah. fede kampe til foråret, men lige nu, der er sådan, det der europæisk fodbold i midtugen, jeg ser nærmest ikke. Jeg har Champions League, har instant highlights kørende, mm. men det er ikke så interessant for mig. Jeg kan godt lide at følge med i FCK's kampe, men jeg føler bare, jeg føler bare at sige, at jeg er kæmpe favoritter igen. Og jeg gider snart ikke at se den. Billede. Nej, jeg forstår ja. det godt. Jeg ja. er træt af det. I get you. Ja, det er rigtigt nok. Nå, du sp spiller du PL-showet? Ja. Så kan vi jo, det var faktisk heldigt nok. Hvad mener ja. du? Vi skulle da i samme gruppe. Jamen, det er jo ikke sikkert, at du sætter dig. Med, du jo, med, men jeg har begyndt ikke at, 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 at trolle en lille smule. <laughs> og det ødelægger det for mig. Det gør mad hver uge, det ja. <laughs> Jeg tror stadig, du ligger over ham. Spiller I ikke om en trøje? Ja. Gør vi? Ja, det mener jeg sgu da ikke. Ja, ja, det gør vi. Det er fordi, det slutter jo ved efteråret. Ja. Hvad? Det kører kun ind til Jul. Så, så skal I skudte her i gang. Hva? Ja. Det var derfor jeg også, om vi okay. spillede om noget, for det, det der er sgu ikke, jeg ikke råd til. <laughs> det, var ikke, det var ikke dig der skulle give helt Men Men øh, du har ja. sådan det var sidste pladsen, der skulle give første pladsen. Og ikke at og ikke at, fordi kulb er rød til det. Ja. Ja. Nå. Nå, vi skal ind og vi skal snakke. Åh øh, oh, ja, fredagsbold det gør noget ved mig. Det, det der må kan gerne være, være kamp om fredag Jeg er, ved godt, at man streamer. Jeg altså noget. nok nødt til at køre om maks en halv time. Ja, men det er fint. Vi, ja, vi speedrunner den bare. Øh, vi skal nok forhåbentlig også ja, lige noget også skal, predictions. Predictions. I, I, må godt øh, fortsætte. Jamen, det er også det, vi tænker. Hvis vi i hvert fald kan høre dine takes på dine kampe. Ja, så predictions. Ja. Det kan være, du laver video om det. Det er det, så det, fint. Nej, en gang imellem, hvis jeg lige føler, at jeg skal have 400 visninger. <laughs> Jeg har en ting, jeg er utilfreds med Og jeg har nævnt det tidligere med, ja. med, med fixtures okay. Det er, at man ikke får ekstra point For at gætte differencen ja, Men, men man får ekstra point for at gætte antal mål Ja, jeg er enig det, det irriterer mig, fordi jeg rammer virkelig tit differencen Men hvis du har den mest stonewall klare kamp Hvor man alle i verden tænker 3-0 Så er jeg stadig typen, der skriver 4-1 Og så ender den 3-0 <laughs> uh, Og det... oh, så vil jeg bare gerne have et ekstra point For lige at ramme den rigtige difference jeg tror, at i den her weekend, der havde jeg fire kampe, hvor jeg får tre point, men jeg, putte, at jeg har haft et enkelt mere, fordi jeg rammer den rigtige difference. Det, er, det er træls, det er træls Bikke. Du må sende en klage. Vi kan ikke gøre noget ved det. Hvad? Ja. Hvad er jeg har så? Jeg ved det faktisk ikke. <laughs> ja. Og snakker om nogle kampe. Ja, kom. Så vi kan få et perspektiv, især når vi selvfølgelig kommer lidt øh, hen til nogle lidt mere spændende kampe. Ja. Fordi vi starter med Tottenham. Yes. Der skal til Selvhøjs fredag aften. Og de har et skud på mål. Mm. Og vinder hvad? 2-0? Øh, nej, 2-1. Der kom lige en... Lille, uh, ja, desværre, for jeg havde 2 -0. Ja, det havde jeg også. Der <laughs> Der kom lige en uh, lille handball der til sidst, ja. som så ikke var en handball. Mm. Uh, men en kontrolleret indsats fra Tottenham, der er også altså rent faktisk scoret mål igen med utroligt flot opspil. Mm, Præcis. Lidt, lidt marginal med selvmålet, men en kontrolleret kamp, og uden at vi skal gå for meget i detalje med alt det der, men vi har ikke hørt dit take på det. sådan. Men Tottenham, det er jo lidt nyt og spændende. Så mm. hvor, hvor du står i... Uh, Nå, det er mig. Ja. Du sidder bare herovre over på, her på dagene. Ja, sorry, sorry. Men herovre. Ja, men, men, det er hele Tottenham-projekt. Jeg kan jo ikke lade være med at være bare en lille smule bias. Tottenham gør det godt, men de burde det ikke ligge nummer 1. Sådan har jeg det lige nu. Og oh. så vil jeg ikke snakke mere om det. <laughs> Æh, jeg synes, uh, Tottenham de mangler det der med lige at smadre deres modstandere. Ligesom jeg synes, Arsenal gjorde til at starte med, som de begyndte begyndt lidt mere på nu. Det der, hvor de sejrene virkelig er overbevisende. Fordi når man kigger på det, den måde de vinder over Sheffield på, øh, med to mål i overtid, mm. hvilket var anvendigt, øh, vinder 2-1 over Fulham. Jeg ved godt, det er kontrollerende, og Fulham scorer til sidst, men de er bare ikke mange marginaler fra, at det ikke bliver til en sejr. Ja, der var mulighed for altså sådan 10 omstillinger til ja, Fulham, der ikke blev precis. til noget. Øhm, Så selvom de spiller godt, og det ser langt bedre ud, de ligger nummer 1 og sådan noget der, så sådan nogle kampe der mod de der dårlige hold, dem skal de... Okay, dårlige hold, det findes ikke. De mindre gode hold, ja. dem skal de lige så meget som nu i weekenden, 5-0, dem skal de bare komme over, så man ja. måske kan spare. Jeg ved godt, at Tottenham ikke har europæisk fodbold. Mm. Det er en gave for dem. Så de behøver måske ikke at spare så mange kræfter, men det er bare fedt at kunne undgå de der skader ved lige at kunne skifte Madison, sådan ud i de sidste 20 minutter, fordi man fører 3-4-0. Ja. Øhm, men øh, nu siger du det er nyt og spændende. Øh, der ved jeg ikke, om jeg er med Tottenham. Men øh. okay. du er ikke solgt på projektet helt. Jo, oh, jo, det er jeg. Altså, det, det ser rigtig godt ud, men jeg, jeg er jo ikke øh, den største Tottenham-fan i hele verden. Oh, det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig haft et sådan sindssygt godt forhold til Tottenham, på trods af, at som Liverpool-mand... Der er der jo ikke noget med Tottenham. Det er nærmest den klub, du ja, har ja. mindst af top 6 klub. Jeg ja, altså. ja, det er yeah, true. Men det har altid været sådan, udover Everton United, så har det altid været Tottenham, ah, der har man en lille horn i siden, ja. og så hjælper den her varekamp altså ikke, øh, Ej, det, ikke den, på det. Den sidder der stadig. Ja. Specielt fordi Tottenham kan jo ikke gøre ved det. Altså klubben. De kan jo Ajaj. ikke gøre for, at dommeren han dummer sig. Ajaj. Men, men Tottenham-fansene på, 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 på X, efterfølgende, ikke? <høj> uh, den er hård. Ja. Nej, det ser sgu fint det ud. Madison, sige. han er fucking klasse. Så. Vurderer du, at de kan for top 4. Ja. Det, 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 det tror du trods alt godt? Ja. Hvor Men der langt... er ingen chance for mesterskab? Ingen chance. Ej, okay. Hvor lang tid tror du så, at det bliver med at holde den her? Hvornår, hvornår, hvornår brister boblen? Det er jo svært at sige. Øh, fordi ja. jeg kan ikke lide deres kampprogram 100% i hovedet. Jeg tror, Men det bliver sværere de, nu. Får de en eller anden skade, Madison eller Son, øh, eller kommer der et eller andet bitte rødt kort? Så de har ikke oplevet så meget modgang. De har, ja. altså, det er virkelig medgangen. Det med er det. Øh, for eksempel hey, havde de ja. tabt mod Sheffield, eller bare spillet 1, 1 så var det første gang, man sådan havde tænkt, åh, oh, det er et resultat, hvor de virkelig skal være utilfredse. Hvordan ja. kommer det til at påvirke truppen? Så når der lige kommer en af dem der, hvor det ikke lige er det resultat, man forventer, så... så, så, så hvordan de reagerer på det, yeah. viser, hvor de står. Det, vil jeg mene, ja. Jeg dig hører dig, og jeg er fuldstændig enig. Mm. Øh, men bare for at lade advokat, så skal jeg jo ikke glemme, at de røg ud i carabao til Fulham. Men er det ikke stadig bare en blessing? Jamen ikke for Tottenham, der ikke har pokaler. Men det er, nemlig, men synes, det er det, jo det, fordi... de, de, ved jo ikke, hvordan det er at så de kan være ligeglade. <laughs> Jo, jo, bevares. Men, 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 men det må også... Det er også... En ikke. Jeg kan faktisk godt lide det. det. det, men kommer, undskyld på, mais, det, kommer. det, er lige ikke op med reservehold. Det kommer på... Jo, oh, yes, der var noget... Yes. Det var, det, var, det, var, det var ikke full eleven, men det var heller ikke sådan, man står og tænkte, Nå, okay, whatever. Nej, nej, okay. Altså, de, de, de stiller op med et hold, og man tænker, det er faktisk ja. lidt skidt. Ja. Og alligevel rejser de sig på, sådan med den efter. kamp der. Men, men EF, bevares, jeg er fuldstændig enig mm. med din pointe. Øh, mm, ja, så. det, det bliver spændende at se, nu, altså, når der kommer modgang, for det er jo ikke, fordi de laver en invincible, går jeg ikke ud fra lige pludselig. <laughs> Lad os se. Fordi det er, det, det, er ikke altid lige om bevisende, så i perioder, så er det kontrollerende. Mm. Æ, men det er i hvert fald, jeg synes, det er frisk, at man er tilbage til, at nu må man gerne spille fodbold, ja. og du har, en, du har en træner, der også er på det personlige, i stedet ja. for Mourinho og Conte, mm. der ikke, altså jeg går ikke ud fra, at de har været fedt at være omklædningsrum med, og det går ud fra, at det er med Anke. Ja, jeg tror han er en, en hyggelig og sød type. Ja. Det er det, de har haft brug for, Tottenham. Ja, det, det virker det til. Det, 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 det er ikke deres stil, det der med at gå ud og hente sådan en som netop, ja, morgenjå. Men det, det har Kranches de bare prøvet for enden. mange gange her på det seneste. Ja. Og, og man forstår det ikke, fordi de var sådan, okay, hvis du kan give os en defensiv, der kan give os en Kaderbagkop-pokal, så er vi tilfreds med det. Mm. Og så hvis når det ikke har kunne lade sig gøre, hvad kan de så? Jamen, det, ja. Får jo ikke klubben til at vokse. Nej. Nej. Og det, lige nu der virker det til at den her medgang, at ja, den får det hele til at vokse. Mm. Men nu spørger jeg lige om noget. Nu når vi snakker Tottenham, fordi der er så mange, der siger, oh, blessing in disguise at Harry Kane, han smuttede. Prøv at se, hvor godt vi spiller nu. Kunne vi forestille jer, at Harry Kane, han stadig spilt der, og man kunne hive Richarlison ud, sådan ud på venstre kanten, Harry Kane op på toppen. På en måde... Jamen, tror I ikke helt søst. Kig på den måde, sådan han spiller på. Han er jo falsk niger. Ja. Præcis ligesom Kane, han var så god til at trække mm. ned i banen. Prøv lige at forestille jer, hvis han var i det system. Men det der er, men Kane faldt jo ekstra dybt, så han vil vel næsten falde ned på Madisons plads. Jeg ved ikke, om altså, ja. Monika ville blive coachet til at sige, ah, du skal ikke lige ned og tage hans plads. Ja, jeg vil også sige, at vi har jo set Kane før. Ja. Bare være Out and Out Striker. Og der har han jo også været fuldstændig. Ja, ja han, det er det. Han kan godt og det. Er deft, derfor, og det jeg, jeg kan sådan jeg synes, også. Jeg, jeg synes, at tottenham, tottenham fansen er lidt hård ved ham. Bare fordi at det går godt nu, hvor han ja. er smuttet. Fordi jeg tror, at de ville være endnu bedre, hvis ja. han stadig var der. Men sådan var, synes jeg i hvert fald, at vi sidste sæson måske bare vokset lidt fra det der med at være kan spiller, Jeg ved ikke, om han har mistet far. Nej, det kan der. også godt være, ja. Fordi han altså, fungerer det... virkelig, virkelig godt som ja, ja. Falsk 9, 9 ja. lige nu. For det ikke, hvis jeg glemmer netop, hvor svært sådan havde det sidste sæson. Mm. trods alt. Selvom statsen stadig var lidt med ham i forhold til, ja. at han fik stadig lavet mål og sidst med Kane. Men det var Kane, der gjorde 80% af arbejdet. Ja. Men det var også bare for lige at, at få Kane med i samtalen i forhold til det her med, at altså, han bomber stadig derude. Ja, ja, fuldstændig. Om det er for egen bane del, eller hvad det er. Det er, fu ja, han er fuldstændig oh, ligeglad. Ja, 17 fuldstændig. målinvolveringer i ni ligakamp. Det er fint altså, nok. det er jo sådan en VL-stat. Ja. Overvej, oh, hvis han i sin første sæson smasher den der Lewandowski-rekord. Det gør han jo. Det gør han da 100%. Han er lige pt. læst, at han er on track til at udligne den. Så. Må ja. Må ikke give dig at sige, at han slår den så. Ej, han er lige blevet skadet. Han er lige blevet skadet. Ja, det er lidt fem år er <laughs> ham. Nå, jeg var lige sige, jeg havde tre Tottenham, så jeg er lidt, lidt ærgerlig over, at de ikke kunne få en base mere. Men, ja, Æh, men vi, hallo, vi har 2-0, og de skrovede 94. <skrælde> Get yeah, fuck, Ej, det er bare... Pause, kom nu lige. Du var ja, slet ikke tæt på, jo. Sådan er det. Nå, jeg var heller ikke tæt på i den næste. Nej, det var sgu heller ikke. Jeg havde nemlig Chelsea til at slå Brentford, øh, og det kunne I ikke. Nej. Og I kunne ikke skrue på et havre chancer. Præcis. Og I ikke mål, hvor det bare ligner, ikke I at, at forsvare. Ja. Og ja, som jo også så fint siger, altså, hvis man ikke kan score, så er det svært at vinde kamp, jo. Det er det. Og ja. Ja, det er jo bare lidt tilbage til square one. Det er bare sådan lidt, jeg føler, jeg har, jeg lyder lidt som sådan en broken record lige pt. Altså det, det er lidt det samme, vi oplever en lille smule for tit, at vi egentlig skaber nogle okay chancer. Okay, fint nok, det er ikke fordi, vi vader i 100% chancer. Man står bare efter og siger, fuck, hvor er det er ufortjent. Men vi har nok chancer. Ja til at skrue har en kæmpe chance, han bare skal ligge på tværs. Ja, det altså, du ikke rammer overlægger. Ja, præcis. Og oh, ja, det var ellers en flot chance. Ja, det var det. det var skaber godt. den jo det også selv, ja. hvor er det var på ormer, eller sådan noget. Ja, så, ja. Jeg, så jeg synes jo, vi skaber chancer nok til at score, og så kan den her kamp stille og roligt bare køre hjem, men vi bliver ved med at brænde de der chancer, for ikke nok ud af det. Og så inviterer vi bare Brentford til at få en random chance, hvor, hvor det pinder, mener jeg, står fuldstændig fri. Ja. Hætter den ind. Det er også vildt langt. Det er jo en ballonbold. Ja, jeg forstår heller ikke, hvad han laver op i fældet på det tidspunkt, ja, det, det er sådan, er sådan en helt anden snak, men det, det, det bliver sådan lidt for meget, vi skruer ikke på vores chancer, og så kommer Brentford foran, så pakker de sig ned, og som vi efterhånden har fundet ud af, at vi ikke i stand til at nedbryde et hold, der forsvarer med 11 bag bolden. Det er ikke noget modrig, i hvert fald ikke spiller. Præcis. Som uh, han Hed... ikke gør lige nu. Havde du også Chelsea, så jo. Jeg havde Chelsea 2-0. Jeg havde 2-1. Jeg havde 2-2. Uff. Uh, wow. Så jeg vinder den her. Og du får, vi får alle sammen 0 point. Ja, kom igen. Nej, jeg får 1 point, fordi jeg havde antal mål, korrekt. Se, det er det, der er Det er det system, jeg havde. Come on! <laughs> nej, hvor det irriterer mig. Ja, men det er, jeg elsker åh, det. Det er. er dumt. Det er dumt. nej men prøv at jeg kunne snakke i ugevis omkring de problemer, jeg har lige pt. At vi mangler Enzo og Mudrik, er, viser tydeligvis, at det er et kæmpe problem, men... Det er meget... Øh... Men det er også et problem, at det er et problem, at I mangler to spillere. Ja. Hvad sker der med Lavia? Han er vel bare stadig skadet. Han havde jo et setback, så han var ude en måned ekstra. Han er vel først tilbage i januar eller sådan noget, tror jeg. Shit det, det, er også bare. det, hjælper, det hjælper heller ikke på det. Vi er også uheldige på det punkt, men det tager ikke fra, at vi skal kunne slå Brentford. Ja. Og Arsenal skulle også kunne slå Sheffield United. Det gjorde ja. de også. Komfortabel. Er det en kætsjer? Ja. Med et lille hat er, er Eddie. Altså, det, det var, Eddie. var det sidste mål. Jeg ved ikke, hvad han tænker på. Jeg havde selvfølgelig 4-0, ikke? Ja, okay. Uheldig. Jeg havde 3-0. <laughs> jeg havde 3-1. Øhm, jeg, tænkte, det ikke uheldig. Okay. Ja, det, altså, jeg var, jeg var efter Champions League-kamp. Tror jeg, var det Champions League? Ja, jeg tror, det var Champions League-kampen mod Sevilla, hvor han kommer ind. Så han løber op fem sekunder, og så går han bare rundt. Jeg synes, det var en pinlig adfærd, han kom ind og tænkte. Og så gik Ressus ud skadet og tænkte, jamen, så bliver han jo bare belønnet med en start i weekenden. Mm. Tak, når det var her tre. trick nok. Det er også en måde at lukke munden på ja, ja. mig og, og på andre. Og det er jo vigtigt for ham. Ja. Selvom det... Ja, ja, må Sheffield, det er fint nok, men... Men det er jo det, det, der... Altså... Og den, den, kamp, den har givet... Eller Lenny kommer ind, får en assist. Mm. Øh, Tomiasu skulle hans første mål nogensinde. Og, altså, folk, nogensinde? af Arsenal. Nå, no, okay. Han scorede et par stykker, han scorede faktisk udfældet med weak foot. det var ham, der scorede ja. til 5-0, går? Jo. Ja, det brød han virkelig ikke om. <laughs> fuck ham. Yeah. Uh, Før vi jo ved at straffespark. Ja, fuck, uh, I er virkelig tøvrigt. Det var vildt. Det var vildt, at en catcher, ikke sparker den. Ja. Det, er sindssygt, mand. han har... kommer aldrig til at få lov til at score fire mål i en kamp. Eller, Ej, det, Nej, det, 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 gør det, det, gør jeg. føler, han har fået sit hat-trick, så ja, ja. Det det er, også, man... er man, virkelig. sådan er man jo ikke som Jeg en synes, det fortæller meget om Holmoran. Det synes jeg også. det synes jeg også. Det jeg havde respekt for. Også fordi det er en mand, der kæmper så meget for at vise sig. Ja, altså ja vi er ja. Nej, jeg tænker ikke en kættier. Nå, Nå begge to. Ja, ja, også det, men Eddie, han, nu får han endelig chancen, fordi nu er resurs så skal han vise sig, mm. og så har han overskud til at give den videre. Det ja. synes jeg Jeg synes det er færd. virkelig, vi, vi er når han kommer ind, så har han også bare sådan en attitude, der virkelig er sådan... Ja. Jeg skal tage den rigtige beslutning, men jeg vil også virkelig gerne vise mig. Ja, ja, ja. Og, og det ender bare <laughs> som det, rigtig godt. Det er det, vi begyndte på. Ja. Han er der ikke, ikke fysisk, men han, får, han tænker hurtigere. Mm, ja. øh, og Trappetsberg, han vandt det jo trods selv, så fair nok for det. Ja. Øh, og ellers ikke så meget at tage med fra, fra den kamp. Det var et Sheffield United-hold, der er skadespladet. Og de, ja. De, ja, det var bare et var championship-niveau. Altså yeah. det var det straight up. De har ikke... Der var sgu ikke, ikke, ikke nogen Brian Brewster Masterclass. Nej, det var ja, der ikke den omgang. Nej. Men uh, til gengæld, første mål, en Ketja, han laver, den der berøring, han har inde i feltet, på det. et ellers dårligt indlæg. Af ja, det, er sådan lidt et, et Henderson indlæg. Men det er, er ja. virkelig en god berøring. Ja. Er du sindssyg, mand? Sådan et rigtig angribermål. Fuldstændig. Det må jeg bare sige. Det, det, jeg kan bedre lide det mål, end hans langskud. Et, hans lang, det kan alle spillere på banen gøre, <laughs> på, det, på et givet tidspunkt, ikke? Men den ja. der berøring, den er bare klasse. Den er god. Den ja. må jeg så springer vi så videre til øh, noget, hvor der var lidt mere action, hvor jeg også har fået et point. Du sprang faktisk lige en kamp over. Gjorde jeg det? Ja, Bournemouth. Ja, ikke lige frem den fildeste. Åh, oh, ja, ja det er min, det er min, det er min, det jeg også. Bournemouth Burnley. Ja. Yeah. Jeg vil bare lige sige, at jeg havde 2-1 jeg havde, jeg havde til, til Burnley. Jeg havde 1-1. Jeg er lidt træt af... Hvad havde du? 2-1 til Burnley? Til Burnley. Så har du fået et point. Så har jeg fået et point jo. Jeg For antal mål, korrekt. <laughs> jeg havde 3-1 til, <laughs> ja. til Bournemouth. Ja, jeg, ja, jeg havde 1-1. Et et, og jeg havde også 3-0 i aften, eller med kvarter tilbage, der stod 3-0 og 1-1. Okay. Okay. come on, okay. ja, ja, så var det begge to Men Philip Billing med en flot basse, Ja, mm. yeah, så er keeper noget. Mega vigtigt for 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 sejr. Og selvfølgelig det er der jo meget sæsonen der er begyndt på. Hvad for noget? Det der med at skyde noget, ja, ud. og keeper nu. og så rent faktisk ramme ned i målet. Også det ja. Æh, men første sejr for bombe den her sæson. Yes. Og krisen fortæller i Burnley. Ja. Yeah. Det må man bare sige. Nå, stadig et af de hold jeg er mest skuffet over Bournemouth. Jeg havde dem altså ret højt op på min prediction. Jeg tror, jeg havde dem som 12 år eller sådan noget. Yeah. Fordi okay. de bare har købt så mange. De, har, de, de er jo sådan gået ind i et FM-sæf. rigtigt. Ja, og bare købt en masse supertalenter. Ja, ja, og så håber man jo bare på, at de er gode fra start af. Det har de så åbenbart ikke været. Jeg tror godt, de kan fungere. Men ikke under et aiola, mm. Som også ryger snart. Men lag du mærke til, hvor offensivt et hold de stillede op med. Billing Nej. har jo spillet kampe som tiere ikke? Og man føler også, at Alex Scott, han er tier. Sådan 8 tier ja. Det var altså de to, der spillede på den defensive modstand ja, ja, ja. i en 4-2-3-1. Det kan jeg sgu godt lide. Mm. Det, det de, altså, de giver dem også nej. De ved ja. også bare, Burnley de forsvarer jo ikke, så nej. kan man simpelthen ligesom bare gå for den. Ja, så springer vi videre til øh, en anden kamp, hvor jeg også fik et point. Det var Newcastle. Jeg havde dem til at 3-1. Den endte jo 2-2. Så. <laughs> Uff, det, er så dumt. Det er vanvittigt. Det er så dumt. Det. Jeg havde, to jeg havde 200 Newcastle. Ja. Jeg havde 2-1 Newcastle. Ja, det, og det stod der på et tidspunkt. Det gjorde der. Det gjorde det uh, Wolves kæmper sig til en 2-2. Neto med en under sidst. Men højdepunkt, eller det er ikke det, man snakker højdepunktet. Jo, måske. Han blev skadet. Øh, I bagløbet, og det skulle vist ikke være ret godt blevet løbet så for på banen. Mm. Så den er stram for Wolves, synes han er ude i lang tid. Det er den. Han har været sindssyg indtil videre. Det er jo Wolves gave, at der er andre hold, der er så meget dårligere. Ja, det er lidt ja. sådan, man har det, ja. <laughs> ja. Fordi Wolves, mange andre sæsoner, så vil de være rimelig store favoritter til at rykke ned lige nu. Mm. Men der er vel tre, og hvis vi taler Bournemouth med fire hold, der bare piver ringe Jeg vil også stadig nævne Everton som at være dårligere end Wolves, selvom de har fået lidt mere tur i den. Ja. Øh, men det ved jeg også Forest. Forrest. Forrest? Synes du ikke... Øh, det ved jeg ja, ikke. Jeg, jeg synes, Wolves, også bare Old Trafford-kampen, jeg synes, de kan ting. Ja. De har bare ikke det, der ligner slutprodukt. Nej. Når, så har Neto begyndt at få det. Mm. Sådan kun jeg, hvis han får det... Og Wang så, er også blevet... Øh, ja, og rigtigt. Han har også begyndt at banke bag sig ind. Jeg synes, ja. jeg, de står et, et stabilt sted. Altså ja. sådan noget... 12-13-ish. De har nemlig et, et, de har lidt flere tangenter at spille på, end, end de hold, der ligger... Lidt mere under. talent. Ja, og, ja og, og nemlig. køre ud fra. Ja. Lidt mere drive. Men uh, Newcastle, måske lidt uh, ramt af uh, europæisk midtugekamp. Ja. Kun 2-2. Tonali fik I ham med i sidste podcast. Nej, det, det, det gjorde vi sådan set så ikke. Jeg havde også skrevet den ned. Ja, det er øh, faktisk rigtigt. 10 måneder. Suspension. Ja, så han misser, misser EM, misser resten af sæsonen. Ja. Ja. Yeah. Ja. Saniolo ser ud til at være den eneste, der går fra den her sag uden noget. Det er overraskende, også, at han slet ikke har. Der men, er slet ikke kommet noget. Men det er ham. fordi, åh, jeg læste noget. Han havde ikke spillet på fodboldkampe, hvor han selv var involveret i. Det har de andre. Mm. Men har jeg Ventoni havde, havde også det? Ja. Okay. Okay. Han havde det var jo dengang, han var ungdomsspiller i Newcastle, ja. eller sådan noget. Så han spillede Newcastle til at tabe. Ja. <laughs> jeg, jeg, jeg troede, det var mens han var udlånt, at han havde gjort det på den klub, der ejede ham. Nå, ja, det kan sgu også godt være. Det ved jeg nemlig ikke. Det endnu. kan jeg heller ikke helt huske. Det taler jeg ikke. Jeg men jeg tror også, at øh, sag her, den trækker længere ud, fordi han prøver at modbevise sig selv. Men så må man jo antage, at det er rigtigt, fordi ellers så kan de jo bare gå ind og tjekke, hvad han har ja, spillet på. Det gør jeg også ud, ja, ja. Så det kunne godt ligne. Ellers så slipper han bare med en kortere karantæne, det ved hvor er han overhovedet nu? Er galle? Nej, han er sgu da i Villa. Nå, nå ja, sgu da. han var jo lige der i øh, hvad, et halvt år eller sådan noget. Ja, der, det, det sker øh, ikke så meget med. Det er rigtigt, han tog til Vila. Ja, nå, ja sjovt. det er Men, men Star, den, den der... Inden. hvad fanden siger du? Han startede inde her i weekenden, ja. nå, tror jeg. rigtigt. Men jeg vil sige, den der... Den der ja, -tonali, nu, hvor de virkelig sprang banken for at hente ham, så det er det sige, timing. Jeg havde en prediction, der var... Flop for Tonali. Den må jeg kraftigt vinde. Det kan, man, det, det kan, man, jo sige jo. Teknik, Bro, jeg har smidt på en ludoman. Altså, der har jeg ramt rigtigt. Genialt af Milan. Teknik er det. Umuligt, man skal have brugt så mange mil på køjs. <laughs> han er billigere i det, jeg tror jeg. For satan. Nå, ja, ellers ikke så meget at sige, for den kamp, der var nede i Straffespark og lidt slatten Newcastle. Ender 2-2, de taber trods alt ikke. Det gjorde West Ham dog hjemme. Nej det er ringe. Ja. Til Everton. Ja, det er fandme ringe. Det er virkelig dårligt. Øh, ikke er og Skadet er ikke ringe. Han er faktisk fin, man griber. Ja. Øh, men en kamp, hvor Bone, jeg har chancen for at fortsætte hans målsteam, så West Ham er bare sløset. Ja. Altså sådan energiforladt. Hvilket øh, man ikke skulle tro omkring lige præcis dem. Nej. Altså at de er sløset, fordi det er bare sådan... Jeg synes jo, sådan er det måske, når man holder med et af de øh, store hold. Ikke? At der er bare nogle af de hold, men når man møder dem, så er de altid on point. Mm. Og, og jeg hader, når Liverpool møder West Ham. De er der altid ja, de afhængige. De de og jeg gætter på at sige de... I hvert fald har det på samme måde. Fordi West Ham er også næsten altid gode. Ja, de har altid reddet dem, ja. ja. Så jeg er skuffet hver gang, jeg ser sådan en dårlig indsats af West Ham, hvor det bare sådan, hvorfor spiller I så sådan mod Liverpool? Ja, ja, jamen, det ligner lidt sådan en kamp, der fandt sted kl. 12, og folk lige var vågnet, for der var ikke det, der lignede stemning. Øhm, men det var egentlig ikke, klokken? Det var en af de, der mærkelige tidspunkter. Jeg tror, jeg så først af dig, fordi startede liv, ja, det startede lidt efter. 14, det var den der, ikke? hvor den startede, mens at... Øh Altså, det var, det var der, hvor Liverpool... Der er en af kampe, der starter, mens den anden er i gang. Eller sådan Jamen, Liverpool sige. startede 15, og den har var 14, tror ja, jeg. Præcis. Ja, præcis. Så det, ja, det var stadig lidt tidligt, men det var bare, det var bare dødt derinde for at se det lige ud. Så, ja, jeg okay. vil sige, at den har ikke projektet. Jeg havde en 2-0 til West Ham. Uh, ja, jeg havde 1-0 til West Ham. Ja. ja. det havde jeg også. Men så får vi jo et point for uh, Anton Lykke. Nej, hvad? Gent. Så har jeg ikke haft 1 0. så, <laughs> <laughs> så har jeg haft <laughs> noget andet, fordi der stod ikke, at jeg fik et point. Ja. Nej, jeg havde også 2-0. Fuck. Ja. <laughs> Goddammit. Goddammit. Uheldeligt. Men vigtigt øh, for Everton, at de får øh, Calvert-Lewin i gang. Det snakker vi ofte om. Ja, det er også noget, bare de får et point. Altså, så må de kæmpe sig til det, og ja. det skal ikke være kønt, men fair nok. Og igen, de, de har også fået gode spillere til at rykke ned. Altså, når du har en du Ducouré, der bare fylder, og Calvert-Lewin, der kan lave mål. Ham, der er brand ud af ingenting, gør det godt ned i forsvaret. Yep. Så burde du heller ikke rykke ned. Men det niveau, Sheffield United, Burnley, og ja, for den sags skyld, Lewin viser. Jeg har rygtet om, han bliver den første spiller i lang tid til at tage turen over Merseyside. Brent Wade. Ham er Liverpool åbenbart interesseret i. Okay. Wow. Hvem har sidst gjort det? Ren football ja. Det har jeg faktisk ingen idé om. det, jeg, kunne ikke, jeg ikke nævne det, eneste. Det, kunne jeg heller ikke. Det må, være, langt det må være til næste uge næsten. Så har vi Aston Villa, vi nok ikke skal bruge så meget tid på. Kørt Luton over. Ja. skulle nok have vundet mere, end de gjorde 3-0. Eller 3-1 blev det så, fordi der kom en reducering af Luton. Ja. Ja, jeg havde 4-0. Jeg havde 5-0. Og jeg havde også Watkins på FPL, men det var lidt 4-0. Har du bare taget gang. det samme som mig, eller hvad? Er det for at være sikker på at slå mig? Jeg gør det jo om tirsdagen. Du gør det sikkert om fredagen. Ja. ja. Okay. Så, så, du gør det faktisk bare det samme som mig. Når I sidder og gør det her, mens I optager? Ja. Nå, nå, nå. Det når du så ikke at være en del af i dag. Nej, det gør nok ikke. Men, uh, fordi vi, vi, har en jeg en kamp, lige, af... Jeg kan lige give jer en, uh, en uh, hvad hedder det, facitliste. Bare lige hurtigt, ja, hurtigt. det må du meget gerne. Jeg har brug for pointene. Det, er begynder at gå lidt dårligt. Jeg var på snus til top 100, og nu er nede omkring 250. <laughs> ja, du kunne og du er kun nummer to i vores. Ja, klart klar, oh, altså. Det er fucking skidt. Skidt. Ja, skidt. Ja, men jeg fik ellers ni point i næste, fordi Liverpool slår for os 3-0. Og det havde jeg prædiktet. Ja. Der er jo typen, der uanset om det er den mest... Jeg ved godt, det ikke var næste, sorry. Om det er den mest Stonewall 3 0 sejr i hele verden, så skriver jeg jo 4-1 alligevel, ikke? <laughs> Selvfølgelig. Også, ja, og, ja, det er altid måde at gå med Liverpool clean sheet, for I har en sådan lige lige der skulle komme bagud, ja. og så lave comeback. Men her, der holder I den. En kontrollerende indsats, altså det må være en fornøjelse at have et hold, der ejer Sjoboslej. Det er det. det, må være... Ej, det er han meget... har jo overgået alle forventninger. Det er fuldstændig. Ja, fuldstændig. Helt meget... generelt, sådan udover McAllister, så de fire spillere, eller de tre andre spillere, de har købt, de har jo alle sammen været bedre, end man har troet. Både Gravenberg, Sjoboslej, ja. og endda også Endo. Ja. Eller det kommer an på, hvilke forventninger man havde. Jeg havde ikke nogen forventninger. Ej, heller ikke. Så han er faktisk kommet ind og har gjort okay godt, har været en af de bedste i de Europa -kamp, han har spillet. Ja. Så ja, vi mangler bare lige McAllister til at komme i gang, så ser det jo så ser det virkelig godt ud. Han gør det stadig fint, for han spiller jo nærmest en defensiv rolle. Ja. Så når han kan få et, et anker derned og måske få en lidt længere plads på venstre central og midt. Jeg er ikke sikker på, at det er det, der er planen. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg tror, det er meningen, han skal spille sekser. Ja. Fordi Klopp har jo, han, han spillet Curtis Jones som sekser nogle gange sidste år, men det har han ikke gjort i år, selvom han egentlig har haft muligheden. Han har også haft muligheden for Endo. Så jeg ved ikke, om han ser noget. Det har han det jo med at gøre. Se ja, noget ja. i folk, hvor han tænker, du skal spille den der position. Det er den lidt, der gyndeluggeren, da han blev brugt som sekser. Ja. Det giver ikke mening, men han spiller faktisk meget godt. Ja. Fordi du bare, hvis du Også har bolden han... så meget, så er det jo fint at have tre kreative, i stedet for to. Ja, og så næste kamp falder Ja. <laughs> <laughs> der, der tror jeg ikke, man kan der han er ude endnu. <laughs> men ja, Liverpool, hvad er vibe omkring dem? Er det sådan, altså tror man bare, God for ske? Mig. God for mig, synes jeg. Kan der ske mirakler eller man stadig? Jeg tror jo ikke helt på, at de kan vinde ligene. Øh, der er ikke endnu, så skal de lige fortsætte lidt længere. Men altså, jeg har da går der drømmer om. Jeg ved ikke om jeg ser hvilket hold der er tilbage i Carlsbergkuppen. City er rådt ud jo. Mm, right. yeah, det er rigtigt. Så det sigge, er os og ja, Newcastle. I glemmer The Mighty Chels. Der er, er, der, der er jo både Carlsbergkuppen, oh, fa koppen Europa League og spille om. Mm. Og jeg går og drømmer om minimum to trofæer, kan man fordi jeg ja. jeg synes jo man skal vinde i Europa League. Det skal jeg også. 100. Jeg ved ikke hvem der kunne droppe ud fra Champions League Ud af Sevilla, men æm, øh, der skal nok være nogen et ja, eller andet sted. Men, øh, og så hvis man kan United. få United. Jeg synes jo jeg synes jo det ville være rigtig fedt hvis Liverpool kunne få en anden plads. Det ved jeg heller ikke om de er gode nok til, bare fordi Arsenal og Tottenham også er gode lige nu, men øh, jeg håber på en anden plads. Ja. Okay, ja. det kan man ikke sige. Jeg håber på første plads. jeg <laughs> I, I get it. I get it. Ja. Nå, no, jeg missede lige Brighton, men de spillede det. Åh, oh, så nok er det hjemme de mod, mod Fulham. Ja, den er jeg lige til komme. Nej, heller ikke. jeg. Ej, det, er også lidt, det, er lidt overraskende. Det er 3-0 Fulham. Jamen, jeg havde... Hvad? Nej. <laughs> jeg havde 3 til Brighton her. Jeg havde, havde 2-0 Brighton, så for fjerde gang i den her Nej, runde, det, så, tager så, jeg jeg skulle, så tager, jeg sku, sgu lige et point det er så for det er så antal mål. Nice. Korrekt. Hvilket Og så... Så skal vi vel bare hoppe frem til Match of the week yeah. du, du, må nå det, du kan ikke yeah. fordi, uh, jeg ved ikke, om det tager mere end de her 6 minutter at snakke om Egentlig ikke fordi, der er så meget at snakke om Føler man næsten Det var dominans yeah. det, var, det var pinligt Altså som fodboldfan, at skulle kigge på Det der på United, på United. Altså, ja. der, var, Især fordi Den hyldes, der har været omkring Bobby Charlton inden da mm -hmm. Det er som om, de var pisset på det som om det, det betød ikke noget at spille for United. det Altså det anfører vind på Bruno, hvor der ikke sidder på ham. Jeg synes, Anfinis opførsel over for kunne, fordi han bare viser ham, hvordan man rent faktisk dribler. altså, det, jeg, jeg, kunne slet ikke... Jeg kunne slet ikke fatte det. Nej. Det altså... Åh. Ja, så... jeg vil også sige, der bliver lavet nogle... Altså, selvfølgelig signings, der heller ikke giver mening. Men når man så køber Mount, men ikke bruger ham, ja. for at, at smide Bruno på en kant, yes. og du, du du piller Amrabat ud igen, fordi han er igen af stinkende ring, ja. så må der også bare være et eller andet galt på det trænersæde, som brænder. Ikke Star meget. Starter ud med varan. Et taktisk ja, årsager. fordi ja, han, han jo foretrækker ja. John Evans over. Altså, den følger jo bare tilbage på Ten Hag, Det er sygt nok. Som altså, fejler groft. Og, hvad, så han har ikke også et interview, de spilte godt. Han sagde i første halvleg. Gameplanen lykkes. jo gameplanen, ja. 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 Øhm, det ved jeg ikke, om jeg synes. Nej, jeg, jeg tror også, det er fordi, han det står bare der sådan et sted, hvor jeg, jeg må ikke svinde den til længere. Og det har jeg gjort med Sancho. Så nu må jeg bare beskytte dem og svinde dem til i omklædningsrummet. Ja. Uheldig hovedrolle for Højlund også. Ja, hvad siger vi til det? Jeg synes, det er fair, straffesparket. Men problemet er, at Maguire han laver præcis det samme i anden halvleg. Så ja. hvorfor bliver den ikke dømt? Den var næsten værre, synes jeg. Ja, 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 ja. det er hvor han også bare holder ham ja. hele vejen. Jeg synes jo også, det er fair nok, fordi at han, han holder ham jo fra at komme ind i feltet til en mulighed. Og, men det sker bare rigtig meget. Det sker rigtig rigtig tit, og det der vil være rigtig, rigtig mange straffespark, men det hjælper jo også, at Rodri sælger den til perfektion. Ja, ja. Ja, Fordi der er rigtig mange, de, altså han kunne jo godt blive stående, hvis det var mm. snilt. Det gør han ja, ikke. han er en stor dreng jo, Rodri. Ja, det, jeg ved godt, at Højlund også er en, der spiser godt, men Rodri kunne godt være blevet stående. Ja. Æ, men altså regel, regel er vel, ja. det er jo en holdig situation, så han giver muligheden for at fløjte. Mm. Så jeg vil aldrig nogensinde kunne beskrive det som en, en fejldom. Nej. Æ, men det er det, er det der med han vil aldrig være kommet frem til bolden. Nej, nej, jeg synes bare, at Højlund holder fast i så lang tid. Mm. Det er jo ja, ja. ikke det der med, at de lige står og lidt, og så, når, så falder Rodri lidt pludselig. Altså, Holland bliver jo bare ved, mm. selvom Rodri løber fra ham. Det er i hvert fald dumt. Med jeg Højlund. synes, jeg synes, den er svær, fordi man vil jo gerne have, at fodboldspillet, alle de der billige og beskidte tricks, de bliver taget ud. Men sådan en situation, hvor det sker så mange gange i løbet ja. af en kamp. Især fordi, det får man aldrig taget ud jo. Nej. Og, så, og så kan man bare sige, jamen så kan dommeren jo dømme den en gang imellem. Men så er der bare nogen, der bliver utilfredse i sidste ende. Altså jamen igen, ja, den her røde tråd er også forsvundet. I starten mm. af sæsonen, hvis du sparker en bold væk, så er det kuglekort, så er det i Nu sparker folk den jo ud af stadion. Ja, ja, for og der er ikke det, der ligner et kort. Det var hurtigt, de glemte det. Ja, de ja, har glemt ja, ja, det. jeg synes jo, ja, det var fedt at starte med. Ja. Så de har det igen. Og det er bare, de er pisse at de ikke bare bliver ved med at håndhæve det, for det mm. fungerede jo. Ja. Så, så den her, den bliver ikke dumt i næste uge. Det samme kommer sikkert til at ske næste weekend. Yep. I en eller anden kamp. Ja, Fem gange. Og så, ja, ja. det skete jo senere med, med Maguire, der nærmest kram, var det Holland. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var, men jeg var bare sådan, det der, det er værre, end det Højlund gjorde i første halvleg. Mm. Mm. Så, så, hvorfor, dommer, tatter, altså, en, jeg ved ikke, om det er med lidenskab for United, at de skulle tabe større, <laughs> men når man når det er den samme dommer i den samme kamp, ja. og, og linjen ikke engang er der. Det giver bare ingen mening. Nej, altså igen, så kan man så sige, at den rører sig tilbage på VAR, mm. øh, fordi han dømte jo ikke straf Nej. nok, Så det var VAR, der så den. Øh, men ja, det, man skal lige vente sig til, at der ikke er anden der tråd. Ja. Øh, det er jo, hvad det er. Men øh. Ellers, inden jeg smutter, skal jeg lige give, øh, skal jeg lige give den helt dyre til, til folk derude i kommentarfeltet. Ja. chelsea vinder 3-1 mod Tottenham i næste uge. Er det ikke Tottenham hjemme? Jo. Det er næsten en fordel for jer. I like det sound. Ja, jeg, nu, hvad jeg siger det bare. I jeg like siger the the bare, det bare, så hvis vi spiller fix derude, eller et eller andet, så... Øh, så det er det 18 point. Og Jackson, han laver to. Ja, okay. Nu... er det Ej, også Du, jeg var tid. med dig indtil da. Jeg, jeg var, der jeg, var der jeg var med dig indtil da. Jeg siger det bare. Der. Nu, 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 Jo, fordi Klaas har overbevist mig om, at Jackson er verdens bedste FPL-angriber. Det, er så manden, der så jeg holder med. Han har lige så mange point som at. Det er manden, du lytter til. Du er ja. over Ja, jeg ved heller ikke. <laughs> det var også mere en joke. Men ja. ja. resultatet er ikke en joke. 3-1. Fair. 3 -1. Okay, okay. fair. Fair, fair, fair. Jamen, øh, så vil vi bare sige tak, fordi du joinede, Bing. Ja, du. Jeg gider, jeg gider, at vi ikke kunne nå at finde helt Jamen, det er sgu i orden. Det er også, vi har brugt trods alt tre. Det kan du snilt. Så er det bare afsted, Bing. Ja, men øh, 3.20, tror jeg. Det blev også en lang podcast, så vi vil i hvert fald bare sige tusind tak til begge for at, at være stand inden for vores uh, to uh, skadesramte. Præcis. Og vi satser på, øh, satte sig på en sejr til Ryslinge. Og så siger vi... Selvfølgelig. Og så siger vi tak for i dag. Check uh, nice. check begge ud. Der er en link til, til ham i, uh, i, beskrivelsen. Han er på grinden. Det er han. Han er på grinden. Og det er vi også, Kraus. Ja. Fordi vi skal lige lidt... Jeg ved ikke, vi skal tilføje lidt til kampen. Det er trods alt match of the week. Vi skal vel også bare lige bruge noget tid på os at roe City. Altså, og Sweden United til... Det kan man sgu altid gøre. Mm. Fordi de, de giver deres fans det samme vej i eneste mm. uge, hvilket mm. er ingenting overhovedet. Ja. Så Ses begge. Ses begge. Så hvad, hvad vil du, hvis du hvis du, hvis du, du må gerne til det over på United, hvis du vil. Men hvem du havde med noget? Så. Jeg vil faktisk lige hurtigt sige, uh, Andron Anar. Står en god kamp. For fucking crazy. hvis man skal tage noget positivt med. Jeg synes virkelig, at det er, er... redningen på Håland. Er ja, spændig. ja, ja. Hvordan fuck når han er kommet hen til Det er fordi, han er hurtigt. Det er det eneste, altså, det er ren refleks, for det er det eneste sted, kibberen kan nå men det er vanvittigt kommet op. Jeg sad med åben mund efter følgende af Ja, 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 det er sådan her. Chok. Jeg var virkelig sådan et, wow. <laughs> det havde jeg ikke lige regnet ja. med. Uh, som du engang ville sige, det havde jeg ikke forventet. Rigtigt. Men, og ikke, ikke, nok med, at det er bare den her kamp. Det er jo, en, det er jo sådan, to-tre kampe endnu, nu i streg. Mm. Hvor under har, har, han var afgørende mod FCK, og var, jeg synes, god mod City. Så at United i det mindste kan få gang i ham, så det, det er ikke er vigtigt, ham, der skal stå og, fordi, og lave fejlene? Ja, en målmand, der koster, det giver mål ja. i forhold til, hvis den og griber andre chancer. Præcis. Så det er så lidt så vigtigt, det der. Jeg andet. synes, det er godt at starte, hvis han begynder at, ja. at, at step up. Men når Randers er klar, så spiller du ikke John Evans. Nej. Straight up det er God Week. Præcis. Så der er, der er stadig for mange fejl ved at spille det løft venstre bak. Ja. ja. Ik Også ikke fordi andre bare skulle spille dernede, men, men Region, Jeg ved godt, skade. Ja, ja, men jeg forstår det heller ikke. Jeg forstår det heller han ja. på på Binken. Ja. Øhm, Så det er måske noget stedighed. Altså ja. igen, fordi du kan ikke... Altså, for, for, jeg ved ikke hvad... Ikke fordi han har været god. Det er mere det, det havde været en, nemt at være kritisk over for Ten Hark, hvis Sancho havde været god. Ja. Men det er mere... Altså, Bruno er jo ikke en kendt og Anthony er ikke en fodboldspiller. Nej. Altså, det er derude, vi er. Ja. Det er tyveri, at de har betalt 86 millioner for ham. Ja. Ja. Det, jeg ved ikke, altså, Ajax, de... de de er virkelig finesse i United der. Yeah. Men det var også faktisk sjovt, at det kom lidt ud af ingenting, fordi Anthony var jo ikke engang hypet op som en eller anden yeah. gudsbenået fodboldspiller. Overhovedet ikke. Altså, altså, det var øh, øh, det var sådan lidt en, man har sådan, okay, han har lidt talent måske, men da United de købte ham selvfølgelig også alle til, dengang var sådan lidt, huh? yeah. <laughs> Ja, det er til gode ved Anthony. Det han har fået at se fornuftigt ud. Ja, det er også imponerende klaret, hvis man, yeah, ham, det, det man det, det kan formå at præstere yeah. det. Nej, men Anthony, det er en, og det er jo værste, Anthony er jo også, at det er ikke nok med, at han ikke bare spiller en, en Jamen, god så er det, tyden. Part. det er jo netop det der med, hvis du kigger på en spiller som Mudrik, for eksempel, som også har problemer, men der var aldrig, så var der måske lige nogle ting ude for banen, der var den ja, der jo, med, at han... Omklædningsrum, ja, film, ja, vi, fitness, en eller anden ja. i fitness. Det er en ting, men han gjorde sig aldrig negativt bemærket på banen for nogle opførselsproblemer eller sådan noget. Folk mimede ham bare for ikke at score, os, og sådan noget lidt det. Men Anthony, du, han giver folk en mulighed for at snakke om ham andet end hans for vores spil, hvilket bare er, at han er en kæmpe idiot. Altså, jeg ved, det der, det skal give rødt kort, Det ja. det på Doku, det skal straight up give rødt. Jeg forstår heller ikke, at, at der ikke bliver egentlig gjort med ud af det. Nej, øhm. Men, øhm, igen, at øh, han får karantæne, det gavner bare United. <laughs> ja, så, det synes jeg også. Det, synes ja. jeg også. Ja. Men, jeg vil gerne rose City. Det. Ja. Det det, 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 er et hold, hvor oh, står de, og og så videre, fordi man taber til Arsenal, men de skulle bare komme godt tilbage, og, yes. det, og, de, får Rodri tilbage, og det er også det, der er med til at vinde dem kampen. Ja. Altså sådan, der er bare, en konstant kontrol. Og det er taktisk genialt at spille de her fordi så mister de ikke bolden. Og så bare Bernardo Silva. Jeg ved også bare til de her Manchester er Han er der bare. Mm. Og han er bare så fantastisk en fodboldspiller. I sådan nogle kamp, yeah. hvor de har bolden så meget. Præcis. Så har han fandme på af det. De havde jo ikke KDB. Kan du lige, Bernardo Silva fantastisk? Ikke fantastisk walkout, ah, Det var også det, jeg gjorde dengang. Jeg. Han er ah, ja. fantastisk, hvad ja, jeg kan han er, sige. Han er en fantastisk fodboldspiller. Ah, fair. Men det ja, er KDB sådan en kamp... Tænk, det er det, de skal bruge for at låse dem op, men de skaber jo rigeligt med chancer. Ja, det gør de. Altså, så man kan sige, at skud, han får sindssygt meget plads, og så vælger man ikke lige at følge med hullerne. Ja. Så den, den, går hele tiden tilbage på United, fordi de også gør det nemt for City, men City har også bare kvaliteten til at straffe dem. Yep. Øh, fordi United har jo nærmest spillet sådan her alle kampe, men har trods alt stadig fået nogle sejre hjemme på det. Ja. Men de har fem nederlag nu i 10 kampe. Yes, meget skidt det er meget skidt. Meget, og specielt, når man tænker på, at det ikke engang går bedre for dem i en meget overkommelig Champions League-pulje. Ud Bayern München. Ja, ja. Men, men så, galler FCK, FCK, altså FCK spiller dem jo ud af banen ja, i store man, perioder. at man skraver en, en, en sejr hjem mod FCK, og du ikke så Galatasaray. Ja, du taber til Galatasaray. Er fuld, ja, er fuldstændig håbløst. Og nu skal de til parken. Yes. Æh, næste uge. Ja, fordi ja, den, her uge, den, her, uge, den her ja, uge, er Carabao Cup. Ja, præcis. Så der er de vist stadig med, tror jeg. Øhm, ja. Det skal de ikke så meget fokus på, synes jeg. Det, det er mere bare at have fokus på næste Premier League kamp. Og den synes jeg jo egentlig bare, at vi skal predict. Ja, lad skal jeg det. Fordi der er en runde, hvor der kommer gode kampe. Ja. Og der kommer en startende kamp faktisk for Manchester United. True. Må jeg lige endelig kommer ind på det. Ikke vi skulle lang tid at snakke om det. Hvis vi bare lige skulle snakke om andre resultater. Hurricane Hattrick i Bayern. startte otte 8 mål på en halvleg. Ja. Tre ja. røde kort i første halvleg og så anden halvleg. Altså der stod lidt 0-0 ved halvleg, ja. De scorede var femte minut i anden halvleg. Det var crazy. Jævligt. Det er fuldstændig sindssygt. Og så godt mål han scorede til hvad hans andet mål. Ja, midten, Ja. Eller egen bane eller noget. Egen Og vi er nødt til at sige det. Jude hey. Bellingham. Ja, selvfølgelig. Svært at komme udenom. om. er net igen. Han er bare hjem. Han er klar til god. Det er det, er ikke er, fordi hvad jeg har også med Lennart sådan at Bellingham faktisk spiller en god kamp, det vinder lyder til. Og vi har altså set, at Gavi bare har ballet den. Ja. Og så Bellingham forlader den bare med to mål, men at match overtidsscoring. Ja, yep, og så folk snakker om ham som den bedste fodspiller. Præcis. På, så er der ikke så meget mere med det, folk snakker om jo, hvem der afgør kampe, og det er det, han gør. Ja. Øh, målet til 1-1. fornøjelse. Så han er virkelig bare en fornøjelse. Det er, til det, det er et vanvittigt mål. Skåret også i Champions League. Ja. Øh, nede, i, nede i Braga. I igen. Hvor øh, Arsene også fik en sejr, og ja, så var der den her kamp i parken med FCK, der er så brænder straffe helt til sidst. Ja. Det og, havde... Og brænder vanvittigt mange andre gode Ja, yeah, hvor havde. har skudt på stolpen. Det er jo og... så i, i, faktisk virkelig trist, at de ikke får ja. et point derfra, som minimum. Det, der skal de virkelig være tilfredse med under der. Ja. Manchester United. Nå, no, apropos United, de skal jo også forhåbentlig gå tilfredse for den her kamp, fordi det er til Craven Cottage. Yes. Og det er fuld ham. Og øh, det skal være must win. Det, er vi ude i? Nej, for... der er ikke fredagskamp, er der? Er det så sådan noget tidlig lørdag? Øh, ja, syv ja. kampe lørdag, det er 13.30, så det er den tidlige. Det er den tidlige. Så er der en masse 16 kampe, og så er der en Arsenal til Newcastle sent. Men ja, et tidligt, tidligt ja, lille trip til London, mm -hmm. så fansen har ikke så langt. <laughs> det er sjovt, men ja. fair, rated øh, åh, jeg rater det. Åh, jeg, aner det ikke. Jeg føler, fuldhjemme det er sådan lidt charity når folk er i dårlig form. Værsgo. kan bare kig på jer. I True. har brug for en sejr. Når men så tager vi til Fulham, så får vi den. Ja. Yeah. Altså, var, vi har brug for, det. at vi skal noget selvtillid. Om, så giver vi det sjovt Felix til by her. Værsgo. Så, <laughs> så får han så rødt kort. Ja, så fik han rødt Det er fandme egen skyld. Vi tabt. Ja, men han, han ligner stadig en bowler. Ja, yeah, det gør han. Det var altså. øh... ja, problemet med Fulham det er, at det, lige den her sæson er de meget intet sine. Jeg nu. hader Fulham for den mig. sæson. Det er ikke. Der, der, er bare sådan lidt, der er ikke rigtig noget sådan super, også fordi nu har de mistet Mitrovic, som jeg synes var en af deres fedeste spillere, de havde i, yeah. i meget lang tid. Og nu er de så bare lidt efter med ham, der er fucking Carlos Vinicius. Og han har tidligere til, at han spiller, og det alene gør, det ikke lige Ja, yeah, de har et par linjer. Ja. Yeah. Og, og Casemiro ja, spiller ikke, jeg tror, det var noget skade, men er egentlig også noget der til, hvor jeg tænker, at han ikke gavner dem ikke ret meget. Ikke rigtigt. Ja. De gør mig ikke heller ikke. Nej. Uh, så med kunne fulde ham jo relativt godt gå hen og vinde. Uh, men om de kan gå hen og vinde kampen? Det er et godt spørgsmål. Ja. Yeah. Har du svaret? Det gør de. Jeg tror altså også, at Fulham kan få noget med herfra. Det, det må jeg helt ærligt sige Jeg vurderer dem ikke på ret farlige Men Hvis United de bare sover lidt På en bold, Så kan William godt slå den rigtigt Ja De har nogle store fysiske gutter Det der er med dem Det er De er nok det langsomste hold I Premier League S ja. Så ja Så det bliver ikke er en omstilling pæs. Kunne jeg forestille Nu kommer jeg til at se dum ud Men jeg kan ikke <laughs> ja, Hvis de ikke hvis de kører omstilling på Det er jo sådan en kamp Jeg mener Hvad Randen skal spille ja. Så er det fandme en egen skyld Fordi de har ikke noget deroppe Men Nej, dødbold det er vist, det... Der kunne de gøre det eller andet jeg går med i det. Og så bliver det første mål til Højlund Nu kommer den Tror du virkelig på det? Ja Han er den mest farlige her Jo ja Altså Rashford er der. Kommer egentlig frem til en fin chance Men han mangler bare selvtillid Det gør han. Men det har vi så ikke helt til Ja det er rigtigt Hvor jeg selvfølgelig ikke Højlund mangler selvtillid Han mangler bare lige At skyde Når han får den Ja Ellers Ej, Jeg, det, jeg synes... tror han har selvtillid Han har bare Det er måske også lidt niveauet der lige... Han skal lige have første mål Det skal han jeg synes, den er svær. Jeg synes, den er meget... Kan de få færdig, sådan en? Ja? Men jeg tror faktisk... Jeg tror faktisk, jeg ender med at gå med United her. Hvad? Du har lige sagt fuld Ja, men jeg har ender mening. Ach, det er sygt. United, det er fordi, jeg så lyset. Du så lyset. Du kiggede ja. bare ved lampen. Damn. Damn. I got it. Men det er ikke Højlund, der scorer. Uh, jeg ved ikke, hvem det de er. Well, eller hvad? De, selvfølgelig det. Er så fede, det. De vinder 2-1 United. Okay. okay. De vinder 2-1. Ja. No. Så skal vi til Brentford. Ja. Der er normalt en god Og hvad? London Derby Ja, yeah, true For får besøg West Ham Der har lidt en dårlig oplevelse hjemme fra, øh, fra kampen mod Everton Yes oh, Og Brentford skal jo bygge på noget momentum Efter deres tur til Chelsea Ja De har fået godt gang i Mbembo igen Men det, det altså, Selvom de ikke engang har vundet Selvom man kamp Så føler jeg Mbembo har været involveret I nærmest hver kamp de spillede. Det har de ikke For jeg har haft ham på FPL Mener du det? Ja Jeg, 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 føler bare den, jeg, jeg tror han blankede For runde 4-9 og oh, damn. Okay. Ja. Så glemmer jeg sig. Ja, præcis. Men øh, <laughs> han har skabt chancer for dem. Bevares, det var Men der har lige manglet lidt. Men nu er han der trods alt. Yes. Øh, og han skal også bare vise sig hjemme mod West Ham. Jeg overvejer faktisk lidt, at det de går back to back i det. Jeg, ligger ja, altså også en krydser her. Ja. Det gør jeg altså. Ser du det? Jamen, det gør jeg. Så siger jeg 2-2. To -to. Okay. Det var der, er, der er altid mål i mig ved ja det var også lidt mit andet bud. Oh. Ja, nu skal, vi skal også snart til at se noget til World Pros igen, faktisk. Det er rigtigt. Det gør det stille for sig. Ja. Så har vi Burnley Palace. Imponerende, hvordan Burnley bare får ind i kampen, man wow. bare ikke har lyst til at snakke om. Yeah, <laughs> <æm. guss> måske, er det bare, fordi jeg ikke har lyst til at snakke om dem. Ja, yeah, ved du hvad, jeg siger 0-0. 0-0? Jeg siger 0-0. Pallas hold, de har endet offensivt. Burnley. Er der jo hun opdaget på, Olis? Det ved jeg ikke. Han var dum for længe. det er der er der nogen af dem her, der har noget op? Nej, det ved jeg ikke. Men Olis, det ved jeg faktisk ikke. Det var, var, det tre måneder? Var det så langt Men tid? er det en måned siden? Det kan jeg ikke huske. Det kan ikke. Nej jeg Han er ikke med i hvert fald øh, Jeg Og Det er vel øh, eller ikke? Nej Så er det Ja det Men de er med Burnley det, det er Burnley I know Men jeg går med 0-0 Jeg siger 1-0 Palace Okay Everton mod Brighton uh. uh. Everton Der Det er her ikke også det er Everton Der lige har fået en sejr Ja yeah. Hjemme mod Brighton de, de får så, så meget pryl. Brighton kommer til at køre dem rundt Hvad? Fordi nu har de endelig selvtillid og så er de på hjemmebane Og så tror de, de kan noget Okay Og så bliver de bare kørt over Okay Jeg er nærmest ikke i tvivl Også fordi der er ikke noget Pæs midt uge for øh, For Brighton for en gang skyld Så er altså det sådan Det er sådan et Førkisne hat -trick Eller sådan noget Okay Jeg er overbevist om Bryden Okay år. Så, så hvad siger du? Jamen jeg går med 4-1 til Brighton. Oh wow Okay Det ved jeg ikke Jeg, skal også jeg gider ikke hoppe på Nogen bølge med sådan. Nej, Det er det sidste vil... hold Jeg vil hoppe på Nogen bølge <laughs> yeah, med jeg yeah, Jeg jeg er dum nok til at gøre det alligevel. Jamen, yeah, det er fair. Go for it. Jeg siger 1-1. ja. Mm, yeah. Må <laughs> vi se. ja. No, så har vi... Jeg skriver 5-0, så siger det bare lige, så jeg tager den først. Faktisk ikke. Ba Bam, 5-0. Det er mit bud. Sig det hjemme mod Bournemouth. Du siger 5-0? Ja, jeg overvejer en Triple Captain. Det kan jeg godt forstå. Ja. S Men det ramte den jo fint, så. Ja, det er rigtigt. Må jo nærligt der. Det er godt kaldt. Jeg siger... altså, bro, det er ved at walk over. Jeg siger 4-0, så. Okay. Chef United. Officer Wolves. Uden Neto. Ja. Yeah. Men, men. Er god kamp, man skal undvære ham i. Ja, for det, det er must win, jo. Ja, yeah, øh, det er det. Og det er Sheffield United, og de, de, de har ind og de har altså også en lang skadesliste. Sheffield United har lige et point, bro. Vi snakker om Luton inden sæsonen, som ja. skulle være det der nye derby. Ja. De har fem point. De har fem gange så mange point som Sheffield. Øh, som Sheffield United, ja. bro. Ja, det er sygt, når man ser det på den måde. Jeg tror også også, at Wolves de vinder. Ja, det må jeg sige. Jeg kan ikke se. Jo, jeg kunne godt se dem for pointen. Jeg tror bare ikke, det sker. Nej. De, de kunne godt finde nu og gjort. Det tror men, du. Men jeg, nej, det, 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 tror jeg ikke. Okay. Jeg, jeg går med Wolves Men Jeg tror, de scorer. Og så, så vil du Wolves 2-1. Oh, fuck. Det er det, jeg har skrevet ind siden starten. så, så jeg holder så på det Jeg siger 2-1 Wolves. Hvad synes du ikke, den er vigtig? Den er det. det. den, er, den, er, den er vigtig. Og det er en fed kamp. Mm, kamp. Det er den kamp. 30. Yeah. kampen også. Det er det, og det er sådan virkelig nederen tidspunkt imod Newcastle. Ja. Det er sådan ligesom de der Champions League-aftener hvor vi yeah. regner det, de får exactly. tilskuerne med. Men tidspunktet at møde dem er yep. måske ikke slemt. Nej. Isak ud yep. med skade. Ja. Brunt med yep. ud med skade. Ja. Tonal lige fået karantæne. Yes. Det er ikke Newcastles stærkeste hold, og vi står, vi mangler så par mangler ressourcer og mangler selvfølgelig timber. Men, Men det har jo ikke været et problem for jer, synes jeg overhovedet. Altså når, når Eddie kommer ind og scorer hat-trick, I har en harvars, I kan smide nu fra bænken også alt har vi spillet Jeg vil køber, faktisk starte have, Altså, jeg ved ikke, at det kommer ikke til at ske, fordi Eddie har skruet her Jeg vil starte Havertz. Ja, det har jeg også gjort. Fordi det, det, bliver sådan en fysisk kamp. Ja. Så hvis du bare, især med deres tilskuer, hvis du bare kan den lang og have en, der kan forlænge den, mm. og måske holde på den, for han også har god teknik, det er lidt bedre end Eddie, der bare bliver mobbet rundt. Ja. Det, altså, det er lidt sådan, jeg føler det. Men jeg kan godt forstå, at han lige skulle have trick. Jeg get det. Øh, men det er, jeg hader min, min, min Newcastle på Ja. Det er sådan et hold, jeg, jeg bare føler, at de kunne virkelig bare gå invincible på hjemmebane. Altså, virkelig? Ja. Det er sjovt, fordi jeg har da lidt omvendt. Altså, jeg ved, de er hårdt ramt øh, lige pt. Det er ikke så meget det, jeg tænker på. Jeg tænker bare, hvis der er en spiller, der nyder det her, Declan Rice. Jeg ja. tror, han det skal op med en masterclass. Det kan han være en kamp lige nu. Så det er ikke, fordi du får mange point for Golden, men... Uh jeg, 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 får forhåbentlig 18 point for at komme med det her prediction i hvert fald. Jeg siger 200 Larsen Arsenal. Ja, det tænker jeg faktisk nok. Det, vil det gøre. kan Rice Masterclass. Han scorer minimum et af målene i hvert fald. Okay, han er også lige på scoringstavn. Ja, jeg tænker, tror bare, ja. han vil bolden og løb og tackle. Og, Det gør og... han udover, at han scorer. Ja. Jamen, vi, vi har egentlig været altså sådan spillemæssigt lidt off. Jeg føler ikke, at man kan bruge sin chef i United kamp til ret meget. Men jeg synes, det var fedt at se, at man kunne spare lidt. Altså, ja. At udgå, øh, Fik fuld pause og fik brugt nogle andre spillere. Så vi forhåbentlig har god energi til en kamp, der kræver fysisk. Og du skal være der mentalt i de 90 minutter. Newcastle Lode. Uh, oh det er sådan en rigtig Ramsdale-kamp. Det går være fedt, hvis han fik chancen ja, igen. Ja, det, det er nemlig også det, jeg tænker. Men det Man har brug ikke. for de der spillere, der nyder. Ja, præcis, det, det, det kræver noget at spille de her kampe. Ja. Calum Winston er heller ikke en dårlig angriber. Ben White over for Gordon. Han har så farten, Gordon føler vi godt snilt kunne lukke Almiron af. Åh. Ja. Jeg går med... Skal jeg gå med drengene? Ej, men prøv, du sagde 200, så så tror jeg, at jeg har gået med den samme, hvis vi det vandt ved sidste år. Så jeg tror jeg, går med 1-1. Okay. Ja, fordi vi havde også marginalen på vores side sidste år. Ja. De rammer overlægger inden for 3-4 minutter. Det er rigtigt. Og kører fuld på. Øhm. så jeg, ja, det, det, er en svær udbane. Ja. Så det vil ikke, jeg vil ikke øh, græde, hvis vi den med et point, som trods alt stadig er ubesejret. Så jeg skriver edit. Nice. Så går vi så videre. Ja. Yeah. Så går vi så frem til søndagens tre kampe. Yes. Hvor vi har Forrest, der får besøg af Aston Villa. Yep. De er vanvittige på hjemmebane. Kan de også gøre det på det, det, skal de kunne. Det skal de gerne kunne. Det tror jeg. Øh, jeg går med 2-0 her. Jeg tror, det bliver endnu en... Altså, Aston Villa lige pizza. Jeg kan ikke rigtig se... Jeg kan ikke rigtig se dem stoppe, så længe de møder de her modstandere. Nej. Øh, Ej, det er ikke for sjov. Jeg har tre af dem på FPL. Præcis. Jeg så deres kampprogram og tænkte, de høster. De smadrer bare igennem. Ja. Jeg tror, det bliver tier 4, der er sådan vilde her. Ja. Jeg tror, de, de fuldstændig flækker Forest midt over. Jeg tænker, du kan gentage det, du lige sagde. Luton Liverpool. Ja. Det kunne jeg godt bare uden et, et, mål til Luton. Ja, det, ah, de, hvis de skruer mod Liverpool, det... Det bliver godt klaret. Det vil være flot, ja, men det kommer de ikke til. Jeg går, men, Jeg kommer back to back 3-0. Men jeg vil sige, Liverpool har jo haft en anden sæson at komme bagud tidligt. I og know. så bare vinde sådan 3 Ja, yeah, I know, men det er det Luton. Det, ja. det, er ikke et hold, der har tendens til at score Nej. ret meget. Det er du ret i. Og hvis de har, så skal det være nogle, måske nogle dumme straffespark, der lige bliver givet til dem. Ja. Øhm, nej, jeg, jeg, jeg siger træner til Liverpool. Træner Liverpool. Ja, så siger jeg 4 Jeg hold tror det? også, de kører dem til over. Og så ved jeg ikke, om du har tænkt, at, tænkt at lytte til vores lille medvært. Det er lidt vildt, hvor vi står, når Chelsea Tottenham ikke er match of the week. Ja. Det er Newcastle Larsen. Eller? Men det forstår jeg så egentlig heller ikke. Men det, det nej, men jeg, jeg, er også, jeg er typ du også, synes... også, fordi de tidligere har lavet to matches Så det kunne jeg de også, også det, med. men også der er, noget, der er, noget, der er noget rivalisering her. Ja, præcis. Øh, og det er andre nummer et i Premier League. Og så er det jeg. Og så er det nummer to. Øh. <laughs> Prøv hør. jeg, jeg glæder mig. Og vi... Bro. Chelsea! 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 Chelsea, Chelsea det bliver mærkeligt. Det, Lige... jeg ja, øh, skal man tælle til hende? ind? Ja, jo. men... Øh... Det, du skal, jeg tror ikke, du har til at nyde det. Det har været hårdt det sidste år. Jeg ved jeg ikke, hvis jeg gør det på Watch Along, måske hun nå. Hvad er det Lad os nu se. <laughs> Prøv at høre. Det <laughs> var nej. <nice. laughs> jeg vil lige jeg, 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 jeg vil lige se. Jeg vil lige se. Jeg, vil lige se, jeg, vil. jeg sviner os fordi vi var shit mod Brentford. Men hvis der er en ting, vi har vist den sæson, så er det, at når vi møder, mm. hold der gerne med Præcis det, det. Jeg glæder mig til det. Så kan vi faktisk godt skabe en kamp. Nemlig. Skaber en kamp mod Liverpool, hvor jeg synes, vi i stor kampen var det bedste hold. Vi en kamp mod Arsenal, hvor vi i 70 minutter var det bedste hold. Ja. Så jeg, og plus vi har rimelig god historik mod Tottenham. Det er det, og det er bare generelt en fed kamp. Ja, det er det nemlig. Ja, det er ikke fordi, jeg siger, at det bare skal være ø, total totalt obvious Chelsea-sejr, men jeg ser ingen grund til at tro, at vi bare kommer til at blive kørt over her. Det er også fordi, Tottenham ikke har kørt nogen over, at jeg siger det. Ja. For det havde Tottenham vist, at de kunne køre folk over, så ja, så, er det, så havde det været lidt, okay, spændende. Ja. Æ, igen, det havde måske hjulpet, hvis det så var Stanford Bridge. Men det er lidt det der, at de har ikke lukket kampe helt. Nej. Det har været lidt spændende nærmest hele vejen igennem, og så har de bare mødt et hold, der ikke er gode nok til at komme tilbage. Ja. Og vi står samme sted som et hold som Fulham i sådan en kamp. Det ved jeg ikke. Det er det, jeg glæder mig til at se. Jeg håber, at den der intensitet, den bliver sindssyg, ja. og den kan drive begge hold til bare at give den gas. Det forstår jeg. Jeg tror også, at det bliver en fed kamp. Det tror jeg også. Jeg, jeg ærger ikke match, uh, match, of the week, fordi jeg, jeg havde mit resultat inden week live. Ja. Øh, og sådan, hey. jeg vidste bare, at det blev 18 point. Okay. <laughs> ja, jeg, jeg ved, at det blev 18 point. Ja, altså, altså, nu blev det så nu kun point, så jeg blev røbt. Jeg er meget spændt. Jeg, altså, jeg har også skrevet mit resultat ind, inden vi overhovedet begynder at snakke om kampen. Og det, det piner mig lidt at gøre men jeg tror Tottenham tager den. Okay. Det bliver en tæt kamp. Mål i begge ender. Så 2-1. Jeg siger 2-1 Tottenham. Ja. ja, yeah, giver det. Jeg har skrevet 2-2. 2-2. Jeg tror, den der Hazard basse Den har hjernet Hvad skal man sige Jeg tror at alle Chelsea Tottenham kamp Ender 2-2 <laughs> Men det føles lidt sådan Så i mit hoved Der ender den 2-2 Der kommer 21 gule cool kort Og jeg glæder mig så meget Sindssygt øhm, Det skal også blive en fed kamp Fordi du har et Chelsea hold Der gerne vil bevise sig selv Potichino vil gerne bevise sig selv Forhåbentlig har vi imod og Enzo tilbage Jeg ved ikke engang rigtig Hvad lige er opdelt der Og øhm, Så vil jeg også bare sige Altså Det er altså Tottenham hold Der er i flyvende form mm -hmm. De vil fandme også Bare gerne udbevise sig mod En af deres største rivaler så det er bare to hold, der bare gerne vil spille fodbold. Ja. Yeah. Sådan jeg ser på det. Og det bliver spændende, især hvis Tottenham får lidt modgang, og de er ubesejret, og hvordan håndterer man så det? Så det er sådan, ja. for, går du så bare kun for kryds for at fortsætte med ubesejret, eller hvad, og Pochettino ja. kender klubben? Nemlig. Så kan han bruge det til hans fordel, eller vil Tottenham kunne bruge det til at vide, hvad han vil gøre? Øh, køre kører i falsk nier igen? Jeg håber, det håber jeg, for jeg ikke gør. Det håber jeg også. Jeg synes det, det, jeg synes, jeg synes, det giver noget. Det, kræver ligesom, at Modric er klar. Ja. Øh, sammen med Enzo. Han skal også være klar til sådan en kamp. Det skal her. han. Ja. Fordi nu er han en stille og roligt ved at komme tilbage, Rigtigt. så det bliver en fed midtbanduel, yes. Så er det nemt, at de kommer med fysikken, så må vi se, hvad vi bringer. Teknikken. Eller hvad, hvad I har tænkt jer at køre Vi bringer vibes. Ja, yeah. og vi bringer Chelsea. Chelsea. Chelsea! Chelsea! Come on. Chelsea. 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 Come on. Og med ja. det, så ja. er vi nået til vejs ende. Ja, fornøjelse, fornøjelse, fornøjelse. Så, øh... pissefedt! Det bliver sådan altså en lang episode. Jeg lovede begge, at det ville blive sådan tre timer ja, <laughs> yeah, men vi snakkede også mm, lang tid om random snak. Det gjorde vi. Det og gjorde jeg så det. faktisk bare det løbe op, og lige pludselig var vi på to og en halv time, og så skulle vi tage ind i fodbold. ja, jeg var også sådan, om um, det var, brother, da, du sådan, da vi snakkede Ballon d'Or, vi startede lige med nummer 30. Åh, oh, okay. oh, det, oh okay, vi starter, vi tager hele listen. <laughs> <Hvad> <laughs> du, kunne, du, du var bare stoppe mig. Ja, men så, så, tænkte jeg, okay, så, så, hvor lang tid kunne det tage? Det er faktisk meget tage noget tid. Ja, yeah, men det var egentlig, jeg sagde, at det var fint nok. Han fordi... når når forhåbentlig det, han skal. Ja. Yeah. Vi har kørt 3.40 før. Det er meget normalt for os. Det her, ja, ja, ja kan man det, sige. Det, det, ikke noget det er der. slet ikke det. Jeg synes også bare, generelt vil jeg bare sige, at det var fucking mega fedt at have begge med igen. Ja, jeg ved ikke at, rigtigt lige at han sige. Han virkede bare så casual. Fordi det. Ja, han, sidst, bare han bare var med, der var han jo gæst. Nu er han Det er ikke lige så nemt. Fordi der skal du sådan, normalt når du er gæst, så sidder vi og snakker til personen. Så ja. skal de nærmest svare på spørgsmål, og, og så skal vi køre en samtale ud for det. Ja. Jeg synes, han gjorde det vildt godt. Og så det var da pisse fedt. Ja. Så hvis har taget godt imod det, ja. Ja, det kan ja. godt være, han vender tilbage. Selvfølgelig kan det det. Det er rart at vide. Det kan være, han har slået mønt til. Oh! Som fast vi kan. Yeah, who knows? Så so, ej, det er sjovt. Jeg havde legit sådan ting forberedt. Altså som, det kan bare vente nu. Ja. Men sådan både lidt fodboldindslag, øh, noget random snak, alt det der. jeg kunne bare ja. se, det kører faktisk meget godt der. Det, det var slet ikke noget behov for det. det øh, Så det fungerede. Jo, det var fedt. Dejligt med det at jeg en juice her til sidst. Det, kan det noget. har man sgu behov for. Det kan noget. Altså, nu været lort og sådan True. noget, så må man godt lige bække sig selv lidt op. Æm, og vi vil også gerne bække jer op, der ser med og lytter. Og Spotify, der nok har været meget, oh, de ved jeg ikke, den her episode, der var meget præsenteret visuelt. Det var der, ja. Så vi Spotify, hop ind og tjek de her sko ud på YouTube, de er fucking fede. Ja, de er nice. Så skud til alle, der lytter med, og skud selvfølgelig også til alle vores medlemmer. Yes. Hvis du er medlem, så er der link i beskrivelsen. Alle Tier Tops er med i en unik konkurrence om en fodboldtrøje. Og tier 2+, hvad er nu? giver det de her Nike Dunk Kakao Wow. Jeg håber virkelig, det hedder kakao. Det er så meget Har fede. du googlet dem? Jamen, det hedder C-A-C-A-O. Jeg håber ikke, det er sådan... Kakao? Jamen, det håber jeg. Men jeg håber, at det er sådan, at du også... Kakao? Lige meget hvad, så, så er de bare fede. <laughs> de er fede. Altså, det, hvad ja. fuck de hedder, så er de fede. <laughs> Absolut. Så Absolut. kæmpe skud Streetbill, Street Tjek dem ud også. Der er også link til at beskrive dem. Uh, fast, hvad Nu var de, yes. vi støtte op om podcasten. Og så, Sætter vi selvfølgelig også på at hive endnu mere ind. Så vi kan give tilbage til jer, som giver til os. Og ellers, så er det jo heldigvis gratis at lytte med på podcasten hver evig eneste uge. Så tusind tak, fordi du lytter med. Tjek uh, vores andre sociale medier ud. Vi har også begyndt at poste rigtig meget på TikTok. True. Der har vi fået uh, en, uh, en edit derinde Fast der. På, ja. Og med det, tak fordi I har sat med. Vi vender tilbage næste uge. Sat sig på Matt Huh. hvis hans ansigt kan klare det. Ja. Og så ses vi ellers bare til den tid. Tak i de svam.